Mit liv er et smukt eventyr, så rigt og lyksærligt. Havde jeg som dreng, da jeg færdig og ene gik ud i verden, mødt en mægtig fe, og hun havde sagt, vælg din bane og dit mål, og derefter din ånds udvikling, og som det fornuftigvis må gå til i denne verden, beskytter og fører jeg dig, min skæbne kunne da ikke have været lykkeligere, klogere og bedre ledet, end den er. Mit livs historie vil sige i verden, hvad den siger mig. Der er en kærlig Gud, der fører alt til det bedste. 1805 levede i Odense i en lille fattig stue et nygift par, der holdt uendelig mad af hinanden. En ung skummer med sin kone, han næppe 22 år, et forunderligt begavet menneske, en ægte poetisk natur, hun nogle år ældre, uvidende om verden og livet, men fuld af hjerte. Nylig var manden blevet frimester og havde selv tømret sammen sit skummerværksted og sin brudeseng. Til denne havde han brugt træstelæset, der kort forud havde båret ligkisten med en afdød grev trampe, som lå udstillet på parade. De sorte klædeslister, der siden endnu altid sad på sengestedet, var en erindring herom. I stedet for det grevelige lig, omgivet af flor og kandelabre, lå her den 2. april 1805 et levende, grædende barn. Det var mig, Hans Christian Andersen. Min far skal de første dage have siddet ved sengen hos min mor og læst højt for hende af Holberg, mens jeg skreg himmelhøjt. Vil du sove eller roligt høre efter, har man fortalt mig, at han i spøj har sagt. Men jeg ved at være en skrighals, og som en sådan skal jeg især have vist mig i kirken, da jeg blev døbt. over præsten, der senere af min mor omtaltes som en meget ærgerlig mand, sagde, den unge skriger jo som en kat, hvilke ord hun aldrig kunne glemme ham. En fattig fransk emigrant, Gomar, som stod fader til mig, trøstede hende imidlertid med, at jo højere jeg som barn skreg, da smukkere ville jeg synge, når jeg blev ældre. En eneste lille stue, der næsten var opfyldt med skummerværkstedet, sengen og den slagbænk, hvor I jeg sov, var barndomshjemmet. Men væggene var behængt med billeder. På dragkisten stod smukke kopper, glas og nipserier, og hen over værkstedet ved vinduet var en hylde med bøger og viser. I det lille køkken hang over madskabet tindrækken fuld af tallerkener. Det lille rum syntes mig stort og rigt. Døren selv, der i fyllingen stod malet med landskab, var mig dengang lige så betydende som nu et helt billedgalleri. Fra køkkenet kom man af en stige op på loftet, hvor der i tagrenden mellem vort og naboens hus stod en kasse jord med purløg og percelle. Min mors hele have. I mit eventyr, snedronningen blomstrer den endnu. Jeg var eneste barn og blev i høj grad forkælet. Men hører måtte jeg det af min mor, at jeg var ganske anderledes lykkelig, end hun havde været. Jeg havde det som et grevebarn. Hun var som lille, jaget ud af sine forældre for at betle. Og da hun ikke kunne det, havde hun en hel dag siddet og grædt under en bro ved Odense Å. Min barnetanke så det så tydeligt, og jeg græd derovre i gamle Dominika i Improvisatoren, og som spillemandens mor i Kun en spillemand, har jeg givet hendes personlighed i to forskellige opfattninger. Min far, Hans Andersen, lod mig i alt have min vilje. Jeg havde hele hans kærlighed, for mig levede han. Og derfor anvendte han hele sin fritid søndagen til at lave legetøj og billeder til mig. Tid om aftenen læste han højt for os, à la Fontaine's den særsindede af Holberg og af Tusind og en nat. Kun da, når han læste, husker jeg at have set ham smile. Til sit liv og som håndværker følte han sig ikke lykkelig. En af mine første erindringer, i sig selv så ringe, men for mig af betydning ved den styrke, hvormed barnefantasien har ligesom brændt den fast i min sjæl, var en familiefest. Og hvor, på det sted i Odense, i den bygning, som jeg udenfra så op til med skræk og angst, som Paris og drengen, tænker, jeg har set til Bastiljen, det var Odense Tugthus. Mine forældre kendte portneren der. De blev af ham indbudne til en familiefest, og jeg skulle med. Jeg var dengang endnu så lille, at jeg, som man vil høre, blev borget, da jeg skulle hjem. Odense Tugthus var for mig ligesom gemmestedet for tyve og røver historier. Tit stod jeg naturligvis i stor afstand uden for at høre det til, hvor kaler og kvinder derinde sang, mens de spandt på skotrokken. Jeg kom med mine forældre til portnerens familiefest. Den store jernbeslagende port blev åbnet og lukket igen med nøglen i det raslende nøgleknippe. Vi kom op ad en stejl trappe, der blev spist og drukket. To af fangerne vartede op ved bordet. Jeg var ikke til at bevæge til at smage på noget. Selv de sødeste sager skød jeg bort. Min mor sagde, at jeg var syg, og jeg blev lagt på en seng. Men jeg hørte skotrokken snore tæt ved og lystige viser. Om det var i min fantasi eller i virkeligheden, kan jeg nu ikke sige, men det ved jeg, at jeg var i en angst, i en spænding, og dog behagelig stemning, som om jeg var trådt ind i røverhistoriernes slot. Sent på aftenen gik mine forældre hjem. Jeg blev boret. Det var et råt vejr. Regnen piskede mig i ansigtet. Første lavns mandag førte slagterne gennem gaderne en fed okse, pyntet med blomstergirlander. En dreng i hvid skjorte med vinger red på den. Søfolkene gik samme faste tid gennem gaderne med musik og alle deres flag, og til sidst brødes de to kækkeste på et bræt, der var lagt mellem to både. Den, som ikke faldt i vandet, blev sejrherre. Men hvad som især indpræntedes i min erindring, og ved den senere gentagende fortælling herom, edeligt opfriskedes, var Spaniernes ophold i Fyn 1808. Danmark havde sluttet sig til Napoleon, hvem Sverige havde erklæret krig, og før man vidste det, stod en fransk her og spanske hjælpetropper midt i Fyn, for under Marshal Bernadotte, prins af Ponto Corvo, at gå over til Sverige. Jeg var på den tid ikke mere end tre år, men dog husker jeg endnu ret vel de næsten sortbrune mennesker, der larmede i gaderne, kanonerne, der blev skudt af på torvet og foran bispegården. Jeg så de fremmede krigsmænd ligge og strække sig hen ad gadens fortov og på halmknipper ind i den halv nedbrudte gråbrødre kirke. Kolding Slot brændte af, og Ponte Cordovo kom til Odense, hvor hans gemalinde og sønnen Oscar opholdt sig. I landet rundt om var skoler blevet indrettet til vagtstuer. Under de store træer på mark og ved veje holdtes messe. De franske soldater omtalte som overmodige og befalende, de spanske som godmodige og venlige. Mellem begge var hadet blodigt. De stakkels og vagte mest deltagelse. En dag tog en spansk soldat mig på sin arm, trykkede mod mine læber et sølvbillede, han bar ved sit bare bryst. Jeg husker, at min mor blev vred derover. Til det var noget katolsk, sagde hun, men jeg synes godt om billedet, og den fremmede mand, der dansede rundt med mig, kyssede mig og græd. Han havde ved selv børn hjemme i Spanien. Jeg så en af hans kammerater blive ført til retterstedet. Han havde myrdet en fransk mand. Mange år herefter, ved erindringen herom, skrev jeg mit lille digt Soldaten, der oversat af Camiso på tysk, er blevet folkeligt der og optaget i de tyske soldatersange som tysk original. Ligeså levende som indtrykket af spanierne har været hos mig som treårsbarn, blev en senere begivenhed i mit sjette år, nemlig den store komet 1811. Min mor havde sagt mig, at den ville slå jorden i stykker, eller at gruelige ting forestod, som der kunne læses om i Sibylles spottom. Jeg lyttede til alt, hvad overtro rundt om fortalte. Den var for mig i række med den helligste tro. På pladsen ud for Sankt Knuds kirkegård stod jeg med min mor og nogle nabokoner og så den frygtede, mægtige ildkugle med sin store, skinnende hale. Alle talte de om det onde varsel og om dommens dag. Min far kom til. Han var slet ikke af de andres mening og gav vist nok en sund, rigtig forklaring. Men min mor sukkede. Naboerne rystede med hovedet. Min far lå og gik. Jeg fik en inderlig skræk, fordi han ikke var af vor tro. Om aftenen talte min mor med gamle farmor om. Jeg ved ikke, hvorledes hun tydede det, men jeg sad på hendes skød, så ind i de milde øjne og ventede, nu slår kometen ned, og så er det dommedag. Daglig om kun nogle øjeblikke kom farmor i mine forældres hus. Og det var især for at se sin sønnesøn, den lille Hans Christian. Jeg var hendes glæde og lykke. Hun var en stille og højst elskelig gammel kone med milde blå øjne og af fin bygning. Hun havde prøvet livet tungt. Fra at være en velhavende landmandskone var hun nu sat i stor fattigdom. Hun boede med den sindsværge mand i et lille hus, de havde købt sig for den sidste rest af deres formue. Dog så jeg hende aldrig græde, men des dybere indtryk gjorde det på mig, når hun stille sukkede og fortalte om sin mors mor – at denne havde været en adelig dame i en stor tysk by, Kassel, og der ægtede en komedianspiller, som hun udtrykte sig, og var løbet bort fra forældre og hjem. Og nu gik alt dette ud over slægten. Aldrig ved jeg at have hørt hende nævne mormorens familienavn, men selv var hun en født nummesen. Hun havde ved hospitalet en have og passe, hvorfra hun hver lørdag aften bragte nogle blomster man tillod hende at tage hjem. De pyntede på min mors dragkiste, men var mine blomster. Jeg fik lov at sætte dem i vandklasset. Hvor rig var ikke denne glæde. Alt bragte hun mig. Hun elskede mig med hele sin sjæl. Jeg vidste det. Jeg forstod det. To gange om året brændte hun det grønne affald fra haven. Det brændtes til aske i en stor ovn inde i hospitalet, og der var jeg den meste tid af de dage inde hos hende og lå i de store dynger af grønt og ærteranker, havde blomster at lege med, og hvad jeg især sat pris på, bedre mad, end jeg troede at få hjemme. Alle de sindsvage, som ingen fortræd gjorde, og derfor havde frihed til at gå omkring i hospitalets gård, kom tit ind til os, og med nysgerrighed og skræk hørte jeg på deres sang og tale. Tit fulgte jeg end også et stykke med dem ud i grøngården under træerne. Ja, jeg vågede end også, når vogterne var med, at gå ind i huset, hvor de bindegale opholdt sig. En lang gang førte mellem cellerne. I denne lå jeg en dag på huk og kiggede gennem dørsprækken. Indenfor sad et nøgent fruentimmer på en mængde strå. Hendes hår hang ned over skuldrene, og hun sang med en ganske dejlig stemme. Pludselig sprang hun op. Styrtede med et skrig hen imod døren, hvor jeg lå udenfor. Vogteren var gået bort. Jeg er ganske alene. Hun slog sig voldsomt mod døren, at lige oven over mig den lille låge, igennem hvilken maden blev ragt, hende sprang op. Hun så derfra ned på mig, strakte en af sine arme ud efter mig. Jeg skreg af rejsel og knudede mig fastere til gulvet. Som ældre er dette syn og dette indtryk ikke udslettet af min sjæl. Jeg følte hendes fingerspidser røre ved mine klæder. Jeg var halvt død, da vogteren kom. Tæt ved bryggerset, hvor det grønne blev brændt, havde gamle fattige kvinder deres spændestue. Her kom jeg tit og blev snart deres yndling. Til jeg havde hos denne forsamling en veltalenhed, der tydede på, som de sagde, at et så klogt barn ikke kunne leve længe, hvilket i høj grad smider mig. Jeg havde tilfældigvis hørt tale om lægernes kendskab til menneskets indre bygning. Hørte tale om hjerte, lunge og tarme, og det var man nok til straks at holde det et foredrag for de gamle koner. Dristig malede jeg med kridt på døren en mængde kremskrams. Det skulle forestille indvoldene. Jeg talte om hjerte og nyere. Alt, hvad jeg sagde, gjorde et dybt indtryk på hele forsamlingen. Jeg galt for et mærkeligt klogt barn, og min snakksomhed belønnedes med, at man fortalte mig eventyr. En verden, rig som i tusind og en nat rullede op for mig. De gamle koners historier, skikkelserne af de sindsvage, som jeg i hospitalet så rundt omkring mig, alt sammen herindefra, virkede i den grad ind på mig, der ganske var fyldt med overtro, at jeg, når det mørknede næppe tog våge mig uden for mine forældres hus. Så fik jeg også altså lov med solnedgang at gå i seng, og ikke nok ikke i min slagbænk, til det var for tidligt at slå den ned, det tog for mig en plads op i vores lille stue, men jeg blev lagt i mine forældres store seng. De blommede kartonsgardiner hang ned tæt omkring. Lyset brændte udenfor. Jeg kunne høre alt i stuen, og var dog så enig i mine tanker og drømmerier, som om den virkelige verden slet ikke var til. Han ligger så stille, så dejligt stille, det velsignede barn, sagde min mor. Han er så rart af vejen og kommer ikke noget til. For den sindsvage farfar havde jeg en stor angst. Kun en eneste gang havde han talt til mig, og da brugte den mig uvandet tiltale de. Han snittede i tre sælsomme billeder, mennesker med dyrehoder, dyr med vinger og forunderlige fugle. Disse pakkede han i en kurv og gik så ud på landet, hvor bønderkonerne og konerne overalt trakterede ham, ja, gav ham grøn og skinke med hjem, fordi han forærede dem og deres børn det kunstige legetøj. En dag kom han hjem igen til Odense, og der hørte jeg gadedrengene skrige højt efter ham. At skræk skjulte mig bag en trappe, mens de stemlede forbi. Jeg vidste, jeg var af hans kød og blod. Så godt som aldrig kom jeg sammen med de andre drenge. Selv i skolen tog jeg ikke del i deres lege, men blev siddende ene. Hjemme havde jeg nok af legetøj, som min far havde gjort til mig. Jeg havde billeder, som kunne forvandle sig, når man trak i en tråd, en stampemølle, der når den satte sig i bevægelse, lod mølleren danse omkring. Jeg havde perspektiv og en nikkedukker. I øvrigt var det min store glæde at sy dukketøj, eller at sidde i gården ved den eneste stikkelsbærbusk, der stod, og at have udspændt fra muren ved hjælp af et kosteskaft min mors forklæde. Det var mit telt i skyldregn og solskin. Der sad jeg og så ind i stikkelsbærbuskens blade, hvilket jeg hver dag fulgte i deres udvikling fra de var små, grønne knopper til de som store, gule blade løsnede sig. Jeg var et underligt drømmende barn, og når jeg gik omkring, brugte jeg som oftest at lukke øjnene, så man til sidst troede, at jeg havde et dårligt syn, uagtet just dette var og er mærkeligt skarpt hos mig. En gammel lærermor, der holdt på skole, som det kaldtes, lærte mig at kende bogstaver stave og at læse ret. Hun sad i en højrykke lænestol tæt op til uret, hvor i der ved hvert fuld slag viste sig nogle kunststykker med bevægelige figurer. Et stort ris havde hun hos sig, og det blev brugt rundt om i kredsen, der mest bestod af småpiger. Det var skoleart, at vi alle på en gang stavede med lydelige stemmer så højt vi kunne. Mig tog at læremor ikke slå. Det havde min mor, da jeg sat i skole, udtrykkeligt betinget, og da jeg derfor en dag også fik et rap af riset, rejste jeg mig øjeblikkeligt, tog min bog og gik uden videre bort hjem til min mor og forlangte at komme i en anden skole, og det kom jeg. Min mor satte mig i herr Karstens drengeskole, hvor der dog befandtes en pige, en ganske lille, men noget ældre end jeg. Vi to sluttede os straks til hinanden. Hun talte om det nyttige og gavnlige, om at komme i en god tjeneste, og at hun gik i skole især for at lære godt at regne. Til så sagde hendes mor, at hun kunne blive mejerske på en stor herregård. Det skal du blive på mit slot, når jeg bliver fornem, sagde jeg. Og hun lå af mig og sagde, at jeg var en færdig dreng. En dag havde jeg tegnet noget, som jeg kaldte mit slot, og forsikrede hende ved den lejlighed, at jeg var et forbyttet, meget fornemt barn, og at Guds engle kom og talte med mig. Jeg ville forbavse hende ligesom de gamle koner om i hospitalet. Men hun tog det ikke som disse. Hun så ganske underligt på mig og sagde til en af de andre drenge, der stod nær ved, han er gal ligesom hans farfar. Og det isnede igennem mig. Jeg havde sagt det hele for ret at gælde for noget, og nu slog det om til, at de troede, at jeg var sindssvag som farfar. Aldrig talte jeg mere til hende om sligt, men vi var heller ikke mere legekammerater som før. Jeg var den mindste i skolen, og derfor altid, når de andre drenge legede, gik læreren, herr Carstens, med mig ved hånden, for at jeg ikke skulle blive løbet om kul. Han holdt meget af mig, gav mig kage og blomster, klappede mig på kinderne, og da engang en af de større drenge ikke kunne sin lektie, og derfor det straf med sin bog i hånden blev stillet op på skolebordet, hvorom vi sad, og jeg derover var ganske utrystelig, fik sønderen benådning. Den kære gamle lærer blev siden telegrafbestyrer på Torsen. Der levede han endnu for nogle år tilbage. Man har fortalt, at den gamle mand, der i det han viste de besøgende om, har med fornøjet smil sagt, ja, ja, det tror de nok ikke. Jeg er et gamle, fattige mand. Jeg har været den første lærer for en af vores mest bekendte digtere, hos mig gik i skole, H.C. Andersen. Enkelte dage i høsten tog min mor ud på marken og samlede aks. Jeg var der med og gik der, som den bibelske rut gik på Boas og Rige Ajo. En dag kom vi på et sted, hvor der var en bekendt ond forvalter. Vi så ham komme med en frygtelig stor hundepisk. Min mor og alle de andre løb. Jeg havde nøgne fødder i træsko og tabte disse. Kornstubene stak mig, og jeg kunne derfor ikke komme rask nok sted og blive alene tilbage. Allerede løftede han pisken. Jeg så ham op i ansigtet og sagde uvilkårligt, hvor tør du slå mig, da Gud kan se det. Og den strenge mand blev med et ganske mild, klappede mig på kinden, spurgte, hvad jeg hed og gav mig penge. Da jeg viste min mor disse, sagde hun til de andre folk, det er et mærkeligt barn, min Hans Christian. Alle mennesker er ham gode, og selv den onde kal har givet ham penge. From og overtroisk vokste jeg op. Jeg havde ikke tanke om savn eller mangel. Vel havde mine forældre kun fra hånd og i mund, som man siger, men for mig var der overflødigt og rigeligt. I klæderne selv kunne jeg synes at være pyntlig. En gammel kone syede min fars aflagte tøj om til mig. Tre-fire store silkestumper, som min mor havde, blev med knappenåle skiftevis hæftet mig tværs over brystet og forestillede veste. Et stort klæde blev bundet mig om halsen og givet en mægtig sløjfe. Mit hoved vasket med sæbe og håret kæmmet til side, og så var jeg i stas. Således kom jeg med mine forældre første gang på komedie. Odense havde allerede da sit velbyggede teater. En gang rejst, tror jeg, for Greb Trampes eller Greb Hans selskab. De første forestillinger, jeg kom til, blev givende i det tyske sprog. Direktøren hed Frank, han gav operer og komedier. Das Donauweibchen var byens yndlingsstykke. Den første forestilling, jeg imidlertid så, var Holbergs politiske kandestøber bearbejdet som opera. Jeg er senere ikke kommet efter, at hvem musikken kan have været, men vidst er det, at denne tekst var behandlet på tysk som syngestykke. Det første indtryk i øvrigt i teater og mængden der gjorde på mig, var ingenlunde det, at man derfra kunne slutte sig til, at der stak en poet i mig. Mit første udbrud ved at se teatret og de mange tilskuere der, var, som mine forældre har fortalt mig, Nå, havde vi bare så mange fjæringer og smør som her og folk, der skulle jeg rigtig nok spise. Teatret blev imidlertid snart mit kæreste sted. Men da jeg kun en enkelt gang om vinteren kunne komme der, så gjorde jeg mig gode venner med plakatbæreren Peter Jonker og han gav mig daglig plakaten imod, at jeg besørgede en lille rest af disse uddelt i mit kvarter, hvilket jeg samvittighedsfuldt opfyldte. Kunne jeg vel ikke komme i teatret, så kunne jeg nu hjemme i en krog sidde plakaten, og efter stykkets navn og personerne deri, tænkte jeg mig sammen en hel komedie. Dette var min ubevidste første dækning. Det var ikke blot komedier og fortællinger, min far gerne læste, men også historier, og den hellige Bibel. I sit stille sind tænkte han over det læste, men min mor forstod ham ikke, når han udtalte sig til hende derom, og derfor blev han mere og mere indesluttet i sig selv. En dag lukkede han Bibelen sammen med de ord, Kristus har været et menneske som vi, men et usædvanligt menneske. Min mor forfærdedes over disse ord og bræst i gråd. I min skræk bad jeg til vor herre, at han ville tilgive min far denne skrækkelige gudsbespottelse. Der er ingen anden djævel til end den, vi har, i vort eget hjerte, hørte min far sige. Og jeg fik en angst for ham og hans sjæl. Og var ganske af min mors og nabokonernes mening, da han en morgen, formodentlig reven på en søm i sengen, havde tre dybe rifter i armen, at det var djævlen, som havde været der om natten og ville vise ham sin tilværelse. Min far havde ikke mange, han omgikkes med. Sin fritid tilbragte han helst ene og med mig ude i skoven. Hans højeste ønske var at kunne leve på landet. Og nu træffede sig just, at på en af de fynske herregårde søgtes en skummar. Denne skulle nedsætte sig i landsbyen tæt ved, og der havde frit hus, en lille have og græsning til en ko. Ved dette og ved sikkert arbejde fra gården ville han kunne slå sig igennem min far og mor, var opfyldt af den mulige lykke at komme der. Et prøvearbejde blev givet min far, der sendtes ham fra gården et stykke silketøj. Selv skulle han levere læderet og sy et par dansesko. Om disse var i et par dage alvor tanke og tale. Jeg glædede mig så usigeligt til den lille have, vi skulle have med blomster og buske, der kunne jeg sidde i solskinnet og høre på kukkeren. Jeg bad så inderligt, hvor Herre opfylde mit og mine forældres ønske. Det var den højeste lykke, der kunne viderefares os. Endelig blev skoene færdige. Vi så dem hjemme ret med højtidelig følelse. De skulle afgøre hele vor fremtid. Far tog dem i sit lomterklæde og gik. Vi sad og ventede ham komme hjem med glædestrålende ansigt. Han kom bleg og forbedret. Den nåde i frue, sagde han, havde ikke engang prøvet skoene, men straks set ilde på dem, sagt, at silketøjet var spoleret, og at han ikke kunne antages. Har de spildt deres silketøj, sagde min far, så kan jeg finde mig i at spille mit læder, og han havde taget sin kniv og skåret sålerne fra. Der blev således ikke noget af vort håb om at bo på landet. Vi græd alle tre, og jeg synes, at Gud kunne dog sagtens have bønhørt os. Havde han det, der var jeg blevet bonde. Hele min fremtid anderledes, end den blev. Tit har jeg siden tænkt, mon vor herre, for min fremtids skyld, lod mine forældre miste deres lykkens dage. Min fars vandringer til skoven blev snart hyppigere. Han havde ingen ro på sig. Krigsbegivenhederne i Tyskland, som han med begærlighed fulgte i aviserne, opfyldte ham. Napoleon var hans helt. Hans stigen forekom ham som det skønneste eksempel til efterlignelse. Danmark allierede sig der med Frankrig. Talen var der kun om krig, og min far blev soldat i håb om at komme hjem som løjtnant. Min mor græd. Naboerne trak på skuldrene og sagde, at det var galskab, således at gå ud for at lade sig skyde, når man ikke havde det nødigt. Soldaten hørte i den tid til parierslægten. Først i vores senere dage under krigen mod oprørerne i hertugdømmerne så og opfattede vi ham ret. Han er den højre arm, som fører sværet. Den morgen kompaniet, hvor i min far var, brød op, hørte jeg ham synge og tale lystig, Men hans hjerte var i stærk bevægelse. Det forstod jeg på den vilde hæftighed, hvormed han kyssede mig ved afskeden. Jeg lå der syg af mæslinger, lå enig i stuen, da trommerne lød, og min mor grædende fulgte ham ud af byens port. Da de var bortmarcheret, kom en gamle farmor og så med sine milde øjne på mig og sagde, at det var godt, om jeg måtte dø nu, men at Guds vilje var altid den bedste. Det var en af de første morgener fuld af smerte, jeg erindrer mig. Det regiment, min far stod ved, kom imidlertid ikke længere end til Holsten. Der blev sluttet fred, og den frivillige kriger sad igen på sit værksted, og alt syntes at komme tilbage til det gamle. Jeg legede med mine dukker, spillede komedie og altid på tysk. De kun i dette sprog kendte jeg sligt. Men mit tysk var et kavdervælsk, som jeg selv opfandt, og hvor i kun et eneste tysk ord besen forekom. Et ord, jeg havde opsnappet af de forskellige benævnelser, min far bragte os hjem fra Holsten. Du har jo godt af min rejse, sagde han i spøj. Gud ved, om du kommer så langt ud, men det må du huske på det, Hans Christian. Men min mor sagde, at så længe hun rådede over mig, skulle jeg nok få lov til at blive hjemme for ikke at sætte min helbred til som han. Med hans sundhed var det forbi. Den havde lidt ved de ham uvante marcher og krigslivet. En morgen vågnede han i vilde fantasier, talte om felttog og om Napoleon. Han troede at tage imod ordre fra ham og at kommandere selv. Min mor sendte mig straks ud om hjælp, men ikke hos lægen, nej, hos en såkaldt klog kone, der boede en halv mil fra Odense. Jeg kom derud. Konen gjorde mig flere spørgsmål, tog derpå en ullentråd, målte mine arme, gjorde underlige tegn over mig og lagde til sidst på mit bryst en grøn gren. Den var et stykke af det slags træ, hvorpå hvor herre var blevet korsfæstet, sagde hun, og tilføjede. Gå nu hjem langs med åen. Skal din far dø denne gang, så møder du hans genfærd. Man kan tænke sig min angst, jeg som var så opfyldt af overtro og levede under fantasiens magt. Og du har ikke mødt noget, spurgte min mor mig, da jeg kom hjem. Med bankende hjerte forsikrede jeg, nej. Den tredje aften døde min far. Hans liv blev liggende i sengen. Jeg lå med min mor udenfor, og hele natten pebent forkylling. Han er død, sagde min mor til den. Du behøver ikke at synge efter ham. Isjomfruen har taget ham. Og jeg forstod, hvad hun mente. Jeg huskede fra vinteren forud, at da vores vinduer stod tilfrosne, havde min far vist os, at der var frosset på ruden ligesom en jomfru, der strakte begge sine arme ud. Hun vil nok have mig, sagde han i spøj. Nu da han lå død i sengen, kom det min mor i sindet, og hvad han udtalte, beskæftigede min tanke. På Sankt Knuds kirkegård, ud for den venstre sidedør fra aldret, begravede de ham. Farmor plantede roser på graven. I senere år er andre lige blevet lagt på samme sted. Nu vokser græsset højt, også hen over disse. Fra min fars død var jeg så godt som ganske overladt til mig selv. Min mor gik ud for at vaske for folk. Jeg sad alene hjemme med det lille teater, som min far havde gjort til mig. Jeg syede dukketøj og læste komediebøger. Man har fortalt mig, at der var lang og opløben, havde et stort lysegult hår, gik bare hovedet, og som oftest med træsko på fødderne. I vort nabolag boede sammen præsteenken, madame Bunkeflod og hendes mands søster. De lod mig komme ind til sig, fik godhed for mig, og jeg var hos dem den meste tid af dagen. Dette var det første dannede hus, hvor jeg fandt et hjem. Den afdøde præst havde skrevet digte, havde dengang et navn i den danske litteratur. Hans spindeviser var da i folkemunde. I mine vignetter til danske digtere sang jeg siden om ham, som mine jævnalderne havde glemt. Tråden brister, rocken står, spindevisen tiger. Ungdomssangen bliver snart gamle melodier. Her hørte jeg første gang navnet digter blive udtalt og nævnet med en højagtelse som noget helligt. Holbergs komedier havde min far læst for mig, men her talte man ikke om disse, men om vers, om poesi. Min bror, digteren, sagde Bunkeflods gamle søster, og hendes øjne lyste. Af hende lærte jeg, at det var noget herligt, noget lykkeligt at være en digter. Her læste jeg også første gang Shakespeare, og ikke nok i en dårlig oversættelse, men de kække skildringer, de blodige begivenheder, hekse og spøgelser, der trådte op, var just efter min smag. Straks spillede jeg de shakespearske tragedier på mit dukketær. Levende så jeg i tankerne ånden fra hamlet og den vanvittige lir på heden. Jo flere der døde i et stykke, desto interessantere forekom det mig. På den tid skrev jeg mit første stykke. Det var ikke mindre end en tragedie, og hvor i de naturligvis alle døde. Indholdet havde jeg taget en gammel viser om pyramus og Tispe, men jeg havde forøget begivenheden med en Iremit og hans søn, der begge elskede Tispe og begge tog livet af sig, da hun døde. Til de fleste af Iremitens replikker havde jeg lånt biblens ord, udskrevet bibelsteder af Balles lille lærebog, især dem, som hørte til pligterne imod næsten. Stykkets navn var Abor og Elvira. Det skulle hedde Abor og Torsk, sagde nabokonen Vidi da jeg med stor veltilfredshed og lykke havde læst det for alle mennesker og nu også kom til hende. Jeg blev aldeles nedslået ved hendes ord. Jeg følte, at hun gjorde nar af mig og mit digt, som alle de andre havde rost. Bedrøvet fortalte jeg det til min mor. Det siger hun kun, fordi hendes søn ikke har gjort det, sagde hun, og jeg var trøstet og begyndte på et nyt stykke. Dette skulle være i en højere stil. En konge og en prinsesse skulle træde op deri, Vel så jeg, at hos Shakespeare talte de så ligesom andre mennesker, men dette forekom mig at være ikke ganske rigtigt. Jeg spurgte min mor og flere folk i nabolaget om, hvorledes egentlig en konge talte. Men de vidste ikke ret at give besked herom. De sagde, at det var så mange år siden, en konge havde været her i Odense, men at han nok talte fremmede sprog. Jeg fik der fat i et slags lexikon, hvor i stod tyske, franske og engelske ord med dansk oversættelse ved – og nu var jeg hjulpet. Jeg tog nogle ord af de forskellige sprog og lagde dem ind i hver sætning, som kongen og prinsessen talte. Guten morgen, mon père. Har de godt sleeping, var en af replikkerne. Det blev et helt babelsk tungemål, som jeg anså for at være det ene rigtige hos så høje personer. Alle mennesker måtte høre mit stykke. Det var mig en lyksalighed at læse det op, og aldrig faldt der mig andet ind, at det måtte være dem alle en stor glæde at høre det. Nabokonens søn var anbragt på en klædefabrik og fortjente derved ugenlig en lille sum. Jeg derimod drev om, som man sagde, og bestilte ingenting. Min mor bestemte derfor, at jeg også skulle på fabrikken. Det er ikke for fortjenestens skyld, sagde hun, men det er, for så ved jeg, hvor han er. Gamle farmor førte mig derhen og var inderlig bedrøvet. Det havde hun ikke tænkt at opleve, sagde hun, at jeg skulle gå således sammen med alle de uselige drenge. Har arbejdet en mængde tyske svende. De sang og talte lystigt. Mange rå spas vagte stor jubel. Jeg hørte på den og har deraf lært, at barnet kan høre slikt med uskyldigt øre. Det nåede ikke ind til mit hjerte. Jeg havde dengang en mærkelig smuk og høj sopranstemme, som jeg beholdt til ind i mit 15. år. Jeg vidste, at folk holdt af at høre mig synge. Og da man på fabrikken spurgte mig, om jeg kunne nogen viser, begyndte jeg straks min sang, og den gjorde stor lykke. De andre drenge blev det overdraget at gøre mit arbejde. Da jeg så havde sunget, fortalte jeg, at jeg også kunne spille komedie. Jeg huskede hele scener af Holberg og Shakespeare, og dem fremsagde jeg. Svende og koner nikkede venligt til mig, lå og klappede i hænderne. På den måde fandt jeg de første dage på fabrikken meget morsomme. Men en dag, som jeg bedst stod og sang, og der taltes om min stemmes klarhed og mærkelige højde, udbrød en af svendene, det er bestemt ingen dreng, men en lille jomfru. Han tog fat på mig. Jeg skreg og jamrede mig. De andre svende fandt den rå spøg morsom. De holdt mig ved arme og ben. Jeg vinede i vilden sky, og bly som en pige styrtede jeg ud af huset og hjem til min mor, der straks lovede mig, at jeg aldrig skulle komme derhen mere. Jeg søgte nu igen ind til Madame Bunkeflod. Hørte der læse højt, læste selv og øvede mig til lige i at sy. Det var mig af stor nødvendighed for mit dukketeater. Jeg syede også som festgave til madammens fødselsdag en hvid silkenålepude, den jeg i mange, mange år efter som ældre der har set opbevaret. En anden præsteenke der i nabolaget gjorde jeg også bekendtskab med. Hun lod mig læse for sig romaner fra lejebiblioteket. En af disse begyndte omtrent således. Det var en stormfuld nat. Regnen plaskede på ruderne. Det er en ypperlig bog, sagde madammen, og jeg spurgte i uskyldighed, hvor er hun vidste det. Jeg hørte det straks på begyndelsen, sagde hun. Denne bliver udmærket. Og jeg så min slags erbødighed op til hende, der var så klog. I høsten engang tog min mor mig med fra Odense til en herregård i nærheden af hendes fødeby, Bogense. Fruen på gården der, hvis forældre min mor havde tjent, havde sagt, at vi dog engang skulle komme der i besøg. Dette havde jeg i åringer glædet mig til, og nu skulle det opfyldes. Min mor og jeg brugte to hele dage til at nå derhen, til vi måtte gøre rejsen til fods. Det var en dejlig gård, og dejlig mad fik vi, men for uden dette gjorde også landet selv, et så mægtigt indtryk på mig, at mit højeste ønske var altid at blive her. Det var i humlehøsten. Nede i laden omkring et stort kar sad jeg hos min mor og en hel mængde bønderfolk og pillede humle. Der blev fortalt historier og mange vidunderlige ting, der var oplevet og set. Djævlen med hestefod, gengangere og varsler kendte de alle så godt til. Der var en gammel bonde, som blandt andet sagde, at Gud vidste alt, hvad der skete og skulle ske. De ord gjorde et dybt indtryk på mig. De lå mig bestandig i tanke, og da jeg hen imod aften gik ene noget borte fra gården og kom til et dybt gadekær, hvor jeg krøb ud på en af de store sten ude i vandet, gik det mig underligt gennem hovedet, om Gud dog virkelig skulle vide alt, hvad der ville ske. Ja, nu har han bestemt, at jeg skal leve og blive mange år gammel, tænkte jeg. Men der som jeg nu springer ud i vandet og drukner mig, så sker det dog ikke, som han vil. Og jeg var øjeblikkeligt fuldt og fast bestemt på at drukne mig. Jeg vendte mig imod det dybeste sted. Der gik en ny tanke igennem min sjæl. Det er djævlen, som vil have magt over mig. Og jeg udstødte et skrig. Løb alt, hvad jeg kunne, og styrtede græden i armene på min mor. Men hverken hun eller nogen fik ud af mig, hvad jeg fejlede. Han har vist set noget spøgeri, sagde en af konerne, og jeg troede det næsten selv. Min mor giftede sig igen med en ung skummer, hvis familie, der også hørte til håndværkerstanden, fandt, at det var et alt for ringe parti, han gjorde. Og hverken min mor eller jeg fik lov til at komme i deres hus. Min stefar var en ung, stille mand med livlige brune øjne og af et jævnt godt humør. Min opdragelse ville han slet ikke blande sig i, sagde han, og han lod mig også være og blive, som jeg selv ville. Jeg levede derfor ganske for min perspektivkasse og min lille dukketeater. Og det var min største lykke at have samlet ret mange brogede klude, som jeg da tilskar og syede i dragter. Min mor betragtede det som en god øvelse for mig til at blive skrædder. det var jeg født til, mente hun. Jeg derimod sagde, at jeg ville til komedien. Noget min mor på det bestemteste satte sig imod, i det hun kun kendte som komedie, linedansere og omrejsende skuespillere, som hun regnede for et. Ja, så vil du få ordentlig bank, sagde hun der. Og så kommer du til at sulte, at du kan være let, og du får olie at spise for at blive lind i lemmerne. Nej, skrædder skulle jeg være. Se bare, hvor fint skrædder man har det. Det var byens fornemmeste skrædder. Han bor i Korsgaden og store ruder i vinduerne og svænde på bordet. Ja, kan du bare blive en af dem. Hvad der i denne min bestemmelse for skrædderiet var min eneste trøst og glæde, var det, at der ville jeg ret kunne få kluder og lapper til min lille teaters garderob. Mine forældre var flyttet hen i gaden uden for Munkemølleport, og vi havde der fået en have. Den var meget lille og smal. Den var egentlig kun et langt bed med reps og stikkelsbærhække, og så gangen, der tog ligesom så meget plads op, men denne førte ned til Odense Å, lige bag Munkemølle. Tre store vandhjul drejede sig under det styrtende vand og stod pludselig stille, når sluseportene blev sat for. Alt vandet løb der af åen, der blev tør bund, hvor i vandhullerne fiskene sprællede. Jeg kunne tage dem med hænderne, og under de store vandhjul kom ud fra møllen fede vandrotter for at drikke. Pludselig løftedes sluseportene. Vandet styrtede skummende og brusende. Der var ingen rotter mere at se, Ålaget fyldtes, og jeg, som stod derude, løb pjaskende gennem vandet hen imod bredden, forskrækket som ravsamleren på Vesterhavets kyst, når han er langt ude og floden kommer. På en af de store sten, som min mor brugte til tobræt i åen, stod jeg og sang i vildens sky alle de viser, jeg kunne. Og tit var der hverken mening eller melodi, men egen selvlavet sangklang, som den bedst ville komme. Nabohaven tilhørte et tætrød falbe, hvis frue er af og omtalt i hans levendes beskrivelse. Hun havde været skuespillerinde og havde set dejlig ud som Ida Mønster i dramaet Hermann von Una. Dengang hed hun Jomfru Bæk. Jeg vidste, at når i haven derinde var fremmede, hørte de altid efter min sang. Alle folk sagde mig, at jeg havde en dejlig stemme, og jeg vidste, at med den ville gøre min lykke i verden. Tit tænkte jeg over, hvorledes denne lykke skulle komme. Og da det eventyrlige for mig var sandhed, så ventede jeg de forunderligste ting. Jeg havde hørt af en gammel kone, som skyllede tøj i åen, at kejseriet Kina lå lige her under Odense Å. Og nu anså jeg det for slet ikke umuligt, at en måneklar aften, som jeg sad der, kunne en kinesisk prins grave sig igennem jorden op til os, høre mig synge, og så tage mig ned til sit kongerige og gøre mig rig og fornem. Men så igen lader man få lov til at besøge Odense, hvor jeg ville bo og bygge et slot. Hele aften kunne jeg sidde og gøre tegninger og grundrister af. Jeg var ganske barn, og siden længe efter, da jeg var det ligesom meget, når jeg i København trådte deklamerende op og læste digte, jeg ventede og troede endnu på en sådan slags prins i kredsen, der skulle høre mig, forstå mig og hjælpe mig frem. Men det skulle nu ikke ske på den måde. Og dog ske. Min læselyst, de mange dramatiske scener, jeg kunne uden ad, og min særdeles klangfulde høje stemme, alt til sammen vagte en slags opmærksomhed for mig hos flere fornemme familier i Odense. Jeg blev kaldt til dem, min hele forunderlige person vagte interesse, og blandt de mange til hvem jeg kom, var Oberst Høg Guldberg, der med sin familiekreds, viste mig den mest sande deltagelse. Ja, han talte om mig end også til prins Christian, senere Christian den 8., som da boede på Odense Slot. Og derop tog Guldberg mig med sig en dag. Der som prinsen spørger dem, hvad de har lyst til, sagde han, så svarede de, at det er deres højeste ønske at komme i latinskole. Og det sagde jeg også straks, da prinsen virkelig gjorde mig i spørgsmålet. Men han svarede, at det at synge, at kunne sige livlig en digters ord var meget godt, men derfor ikke geni, og jeg måtte huske på, at det at studere var en lang og kostbar vej. At han imidlertid ville tage sig af mig, der som jeg lærte mig efter en smuk profession, for eksempel at blive drejer. Dertil havde jeg nu slet ikke lyst og gik ikke ganske glad bort. Skønt, den ædle fyrste havde talt aldeles naturligt og rigtigt. Siden da tiden udfoldede mine evner, var han, som vi ville se mig, til sin død kærlig og god. Med den inderligste følelse hænger min tanke ved rendringen om ham. Jeg gik nu hjemme, skød op og blev en lang dreng, som min mor sagde, hun ikke godt længere kunne lade gå således og drive om. Jeg gik i fattigskolen inde på fattiggården, lærte kun religion, skrivning og regning, og det er det sidste dårligt nok. Næppe et ord forstod jeg at bogstavere rigtigt. Hjemme læste jeg aldrig på mine lektier. De blev så temmelig lærte på vejen fra hjemmet til skolen, og min mor roste mit store næme på nabosøndens bekostning. Han læser, så det snorer efter morgen og aften. Min Hans Christian ser aldrig sin skolebog, og dog kan han den. Hver gang det var lærerens fødselsdag, flettede jeg en krans til ham og skrev et digt, som fulgte med. Så tog han det med et smil men et par gange skændte han derfor. Han var fra Norge og hed Valhafen. Sikkert var han et ædelt menneske, men er en hæftig natur og slet ikke lykkelig. Ud af sit hjerte talte han til os om religionen, og når han gennemgik bibelhistorien, vidste han at give den så levende, at imens jeg hørte, blev mig alle de malede billeder på skolevæggens betræk, der viste af det gamle testamente lyslevende, fik for mig en skønhed, sandhed og friskhed, som jeg senere så den i de herlige stykker af Rafael og Titian. Tit sad jeg drømmende og stirrede på den brugede væg, og fik der en lille rejsættelse af ham, fordi jeg var borte igen. Så fortalte jeg de andre drenge kuriøse historier, men hvor I naturligvis ikke glemte at gøre mig selv til hovedpersonen. Stundom blev jeg let af. Drengene havde deres forældre også hørt om mit sære væsen, og hvorledes jeg kom om i forne med familier og derfor blev jeg en dag forfulgt igennem gaden af en helt vild skare, der spottende råbte, Der løber komedieskriveren! Jeg skjulte mig hjemme i en krog, græd og bad til Gud. Jeg gik i mit 14. år. Min mor tænkte på at få mig konfirmeret, for at jeg kunne komme i skrædderlære og bestille noget fornuftigt. Med hele sit hjerte holdt hun af mig, men forstod ikke min higen og trakten, som jeg da selv heller ikke forstod den. Hendes omgivelse talte altid imod min måde at være på og opholdt sig over mig. Det bedrøvede og pinte hende. Vi hørte til St. Knuds sovnekirke, og her kunne konfirmanterne tegne sig, enten hos stiftsprovsten eller hos kapellanen. Hos den første gik kun de såkaldte fornemme familiers børn samt latinskolens disciple. Hos den sidste gik de fattigere. Jeg meldte mig hos stiftsprovsten, der måtte tage imod mig, men hvis nok kun så forfængelighed deri, at jeg ville gå med hans konfirmander. Disse stilledes øverst på kirkegulvet, kapellanens kom derimod nedenfor. Jeg tør imidlertid til tro, at det ikke ganske var forfængelighed, der drev mig. Jeg havde en angst for de fattige drenge, som havde spottet mig. Jeg følte altid en inderlig drift til at nærme mig latinskolens disciple, som jeg dengang betragtede for meget bedre end de andre. Når de legede inde på kirkegården, stod jeg uden for trægidret, kiggede ind og ønskede, at jeg var iblandt de lykkelige. Ikke for legens skyld, men for de mange bøger, de havde, og for hvad de kunne blive i denne verden. Hos stiftsprovsten kunne jeg således komme sammen med dem og være som de. Men jeg husker ikke en eneste fra den tid. Så lidt må de der have givet sig af med mig. Jeg havde daglig følelsen af, at jeg havde trængt mig ind, hvor jeg ikke hørte hjemme også stiftsprovsen selv lod mig føle det, og da jeg engang hos nogle af hans bekendtskab havde deklameret senere af en komedie, kaldte han mig for sig, udtalte det upassende i at gøre sligt på en tid, jeg forberedte mig til konfirmationen, og at når han hørte sligt om mig igen, ville jeg blive vist bort. Jeg blev meget angst og fortrygt i sindet, endnu mere end forvildet fugl i den fremmede stue. Dog en her var mig venlig og god. Det var en ung pige af konfirmanterne, en frøken tynd lund. Hun blev anset for den fornemste af dem alle. Om hende kommer jeg senere til at tale. Hun alene så mildt til mig, sagde mig et venligt goddag, gav mig en også engang en rose, og jeg gik hjem lyksalig, fordi der dog var en, som ikke overså og forskød mig. En gammel skrædderske forandrede min afdøde fars overkjole til en konfirmationsdragt for mig. Jeg synes, at jeg aldrig havde båret en sådan stadskjole og for første gang i mit liv fik jeg støvler. Min glæde over disse var overordentlig. Kun frygtede jeg, at ikke alle skulle se, at det var støvler, og derfor trak jeg skafterne op over benklæderne og gik således op ad kirkegulvet. Støvlerne knirkede, og det frydede mig i mit inderste, at menigheden nu kunne høre, at de var nye. Men min andagt var forstyrret. Jeg følte det, og havde til lige en gruelig samvittighedskval over, at min tanke var så meget ligesom hos mine støvler som hos den gode Gud. Jeg bad ham ret i mit hjerte tilgive mig, og tænkte så igen på mine nye støvler. I de sidste år havde jeg sparet sammen i en sum alle de skillinger, jeg ved forskellige lejligheder fik, og i dag talte dem efter, havde jeg 13 rigsdaler. Jeg var overvældet ved besiddelsen af en så stor rigdom, og da min mor nu på det mest bestemte holdt ved, at jeg skulle i skrædderlære, bad og plagede jeg hende om, dog hellere lade mig forsøge min lykke i at rejse til København, som der for mig var verdens største stad. Hvad skal der blive af dig der, der, spurgte min mor. Jeg vil være berømt, svarede jeg, og fortalte hende, hvad jeg havde læst om mærkelige mænd, der var født i fattigdom. Man går først så gruelig meget ondt igennem, sagde jeg, og så bliver man berømt. Det var en aldeles uforklarlig drift, som drog mig. Jeg græd, jeg bad, og til sidst gav min mor efter. Men lå dog først en gammel såkaldt klog kone fra hospitalet hente, og denne i kort og kaffe spå mig min fremtidskæbne. Hendes søn bliver en stor mand, sagde den gamle. Til ære for ham skal engang Odense by blive illumineret. Min mor græd, da hun hørte det og havde nu intet imod, at jeg rejste. Alle naboer, en hver som hørte dig om, talte til min mor og sagde, at det var rent forfærdeligt at lade mig, der kun var 14 år gammel og i alting så ganske barn, løb til København, der lå så mange mile borte og var en stor, vildsom by, hvor jeg ingen kendte. Ja, han lader mig ikke have ro, svarede hun. Jeg har måttet give ham lov til at tage afsted, men det gør ikke noget. Jeg er på, at han ikke kommer længere til Nyborg. Når han ser den vilde sø der, bliver han nok bange og vender om igen. Og så skal han i skrædderlære. Kunne vi bare få ham her i byen på en skriverstue, sagde farmor. Det var dog noget fint, og det har hans Christian tanke til. Kan han blive en skrædder, som mester så forlanger jeg det ikke finere, sagde min mor. Lad ham nu kun rejse til Nyborg. Sommeren før min konfirmation havde en del af det kongelige teaters sang- og skuespilpersonale været i Odense, og der givet en række operaer og tragedier. Hele byen var endnu opfyldt deraf. Jeg, i det jeg stod mig godt med plakatbæreren, havde ikke blot fra kulisserne set alle de givende forestillinger, men var selv trådt op, både som page og som hyrde. Ja, jeg havde også sagt et par replikker i Cendrillon. Min iver var så stor, at når de spillende kom i garderoben før forestillingen, stod jeg allerede påklædt. Herved blev de opmærksomme på mig. Min barnlighed og begejstring modede dem. De talte venligt til mig, især Håk og Enholm, og jeg så op til dem som til jordiske guder. Alt, hvad jeg havde hørt om min sangstemme og om min fremsigelse af vers og monologer, bragte nu til klarhed hos mig den tanke, at det var teatret, jeg var født for og det var her, jeg ville blive en berømt mand, og derfor var teatret i København målet for min stræben. Skuespillernes ophold i Odense var hos mange og hos mig især en livsbegivenhed. Der taltes der om med sandsværmeri, og, og talen endte altid med, hvem der dog var i København og på komedie der. Dette var der nu enkelte, der havde været, og disse omtalte der noget, de kaldte ballet, der skulle endnu overgå opera og komedie. Danserinden Madame Chal, sagde de, var der den første og mægtigste. Hun forekom mig altså som dronningen for det hele, og i min fantasi svævede hun som den, da når jeg vandt hendes godhed og beskyttelse, kunne hjælpe mig frem til hæder og lykke. Opfyldt heraf gik jeg hen til den gamle bogtrykker Iversen en af Odenses mest ansete borgere, hvem, som jeg vidste, skuespillerne under deres ophold i Odense daglig havde besøgt. Han kendte dem alle og måtte vist nok også kende danserinden. Ham ville jeg bede om et brev til hende, og så ville Gud nok gøre det øvrige. Den gamle mand så mig for første gang, hørte med stor venlighed på mit andragende, men rådede mig på det mest bestemte fra Våves rejse. Jeg skulle lære et håndværk, sagde han. Det ville virkelig være en stor synd, svarede jeg. Og han stussede over måden, jeg skulle have sagt det på. Og det indtog ham for mig, som familien senere har fortalt mig. Personligt kendte han vel ikke danser inden, sagde han, men han skulle alligevel nok give mig et brev med til hende. Jeg fik det, og synes nu alt at have lykkens dør åben. Min mor pakkede en lille byld sammen, talte med postkallen, om jeg kunne køre med som blind passager til København. Det lod sig at gøre. Jeg skulle kun betale tre rigsdaler for hele rejsen. Efter middagen, på hvilken jeg skulle afsted, kom endelig. Min mor fulgte mig bedrøvet ud af porten. Her stod gamle farmor. I den sidste tid var hendes smukke hår blevet gråt. Hun tog mig om halsen, græd, uden at kunne sige et ord. Jeg var selv inderlig bedrøvet, så skiltes vi ad. Jeg så hende aldrig mere. Hun døde året efter. Jeg ved ikke hendes grav. Hun ligger på de fattige kirkegård. Postiljongen blæste. Det var en dejlig solskins eftermiddag, og snart skinnede solen ind i mit lette barnlige sind. Jeg glædede mig over alt det nye, jeg så, og jeg rejste jo mine længslers mål i møde. Men da jeg ved Nyborg kom ud på det store bælt, og skibet sejlede fra min fødeø, følte jeg ret, hvor ene og forladt jeg var, og at jeg ingen anden havde end Gud i himlen. Så snart jeg betrådte land i Sjælland, gik jeg om bag et skur ved strandbredden, faldt på mine knæ og bad Gud at hjælpe og ledsage mig. Jeg følte mig trøstet derved, stolede sig fast på Gud og min lykke. Og så kørte jeg hele dagen og den næste nat gennem steder og landsbyer. Ensom stod jeg ved vognen og spiste mit stykke brød, mens ompakningen skete. Alt var mig så fremmed. Jeg synes, at jeg var langt ude i den hvide verden. Mandag morgen den 6. september 1819 så jeg fra Frederiksberg Banke første gang København. Der jeg af med min lille bylt og gik gennem haven, den lange allé og forstaden ind i byen. Aftenen før jeg kom, var just udbrudt den såkaldte jødefejde, der der strakte sig igennem flere af Europas lande. Hele byen var i bevægelse, stor menneskestemmel på gaderne. Dog al den larm og tummel overraskede mig ikke. Den svarede just til det røre, jeg havde tænkt mig, at der altid måtte være i København, min verdens stad. Med næppe ti i lommen tog jeg logi i en af de mindre gæstgivergårde, Gardergården, nær ved Vesterport, gennem hvilken jeg var kommet ind. Min første vandring i byen var hen til teatret. Jeg gik flere gange omkring det, så op ad murene og betragtede den hele bygning som et hjem, der endnu ikke var åbnet for mig. En af billetsjoverne på hjørnet stansede mig og spurgte, om jeg ville have en billet. Jeg var så aldeles uvidende om verden, om skikkerbrug i København, at jeg straks troede, at mennesket ville forære mig billetten. Jeg takkede på det hjerteligste. Han troede, jeg gjorde nar af ham og blev vred, så jeg i løb bort fra det sted, der var mig det kæreste. Mindst tænkte jeg da, at ti år efter skulle her mit første dramatiske arbejde blive opført, og at jeg således dog i dette hus skulle træde frem for det danske publikum. Dagen efter tog jeg konfirmationsklæderne på. Støvlerne blev naturligvis ikke glemte, og skafterne kom helt op uden på Så Således i min største pynt, og med en hat, der gled mig helt ned over øjnene, gik jeg til danserinden Madame Schall, for at overrække hende mit anbefalingsbrev. Før jeg trak i klokkestrengen, faldt jeg på knæ uden for døren og bad til Gud, at jeg her måtte finde hjælp og beskyttelse. I det samme kom med sin torvekurv på armen en tjenestepige op ad trappen. Hun smilede venlig, stak en seksskilling til mig og hoppede afsted. Jeg så på hende og på skillingen. Jeg havde jo mine konsumationsklæder på, måtte jo se meget fin ud, synes jeg. Hvor kunne hun dog tro, at jeg ville betle? Jeg kaldte på hende. Behold den kun, råbte hun ned til mig og var borte. Endelig blev jeg indladt til danserinden, der med stor forundring så og hørte på mig. Hun kendte aldeles intet til den gamle Iversen, hvem brevet var fra. Min hele personlighed og optræden var hende højst besønderlig. Jeg udtalte på min måde den inderlige lyst, jeg følte efter at komme til teatret og på hendes spørgsmål, hvilke partier jeg troede, at jeg kunne udføre, svarede jeg, Sandrion, den holder jeg så meget af. Dette stykke var af de kongelige skuespillere givet i Odense, og hovedrollen deri havde i den grad opfyldt mig, at jeg efter erindringen kunne spille den helt og holden. Jeg ville vise hende en prøve deraf, og da hun var danserinde, fandt jeg, at det rimeligvis interessanteste for hende var, at hun fik scenen, hvor Sandrion danser. Jeg udbad mig imidlertid tilladelse altså, til at tage mine støvler af, da jeg ellers ikke var let nok for den rolle. Og nu tog jeg min store hat som tamburin, slog på den, begyndte at danse og synge, hvad vil rigdom vel sige, hvad er glans og herlighed? Mine sælsomme gebærter, min hele forunderlige bevægelighed gjorde, at danserinden, som hun selv mange tider efter har sagt mig, troede, at jeg var gal og skyndte sig med at få mig bort. Nu gik jeg til teaterschefen, kammerherr Holstein, for at søge ansættelse. Han så på mig og sagde, at jeg var for for teatret. Åh, svarede jeg, når jeg kun må blive ansat med 100 ristaders gage, vil jeg nok blive fed. Kammerherren viste mig alvorligt bort og tilføjede, at man kun engagerede mennesker, som havde dannelse. Inderlig bedrøvet stod jeg der. Intet menneske havde jeg, som kunne give mig trøst og råd. Der tænkte jeg på at dø, som det eneste bedste for mig, og min tanke fløj mod Gud. Med hele barnets tillid til en fader, klyngede min tanke, sagde til ham. Jeg græd ret ud og sagde der til mig selv. Når først alt går ret ulykkeligt, så sender han hjælp. Det har jeg læst. Man skal lide meget, og så bliver man til noget. Jeg gik nu hen og købte mig en galleribillet til syngestykket Paul og Virginie. De elskendes adskillelse greb mig i den grad, at jeg brød ud i en hæftig gråd. Et par damer der sad ved siden af mig, trøstede mig på det bedste og sagde, at det var kun komedie, det havde slet ikke noget at betyde. Og den ene gav mig et stort stykke smørbrød med rullepølse på. Vi sad nu der så selskabeligt sammen og var alle gode mennesker. Jeg havde den største tillid til alle, og med fuld åbenhjertighed fortalte jeg dem nu i gallerilogen, hvor vi sad, at det egentlig ikke var for vi og Virginia, jeg græd, men fordi jeg betragtede teatret som min Virginie, og når jeg skulle skilles fra det, måtte jeg også blive lige så ulykkelig som Paul. De så på mig, syntes ikke at forstå mig, og fortalte dem nu, hvorfor jeg var kommet til København, hvor ene jeg var og madammen gav mig mere smørbrød, frugt og kage. Næste morgen betalte jeg i værtshuset min regning, og så da, er hele min formue nu kun bestod i én rigsdaler. Jeg måtte derfor se til enten straks at komme hjem igen med en skipper, eller i København at gå i lære hos en håndværker. Det sidste fandt jeg at være det klogeste. Kom jeg hjem til Odense, der skulle jeg dog også i lære, og jeg forudså, at når jeg således kom hjem igen, efter at det var gået mig så dårligt, ville folk lære af mig og have mig til nær. Altså, jeg måtte helst blive læredreng i København. Det var mig aldeles ligegyldigt, hvilket håndværk jeg lærte. Jeg valgte det jo alene for at friste og at opholde livet her. En københavnsk madame, der som jeg havde rejst som blind passager med posten til København, gav mig husly og mad. Ja, hun gik med mig hen og købte en adresseavis, og vi søgte der og fandt, at henne i borgergaden boede en sneker, der ville tage en dreng i lære, og der gik jeg hen. Manden tog venlig imod mig, men sagde, at han måtte, før han fast antog mig, have et test fra Odense om, at jeg var en skikkelig dreng, og dernæst høre noget mere om mig og om mine forældre. Jeg skulle skaffe ham min døbeseddel. Dog indtil alle disse efterretninger kom, kunne jeg, der som jeg ikke havde andet sted ved at flytte ind til ham, og straks forsøg på, hvorledes professionen stod mig an. Allerede klokken 6 næste morgen kom jeg på værkstedet. Der traf jeg flere svende og drenge. De førte et lystigt sprog. Mesteren var endnu ikke oppe. Deres tale var noget lidt færdig, og jeg var jomfruelig bly. Da de mærkede det, blev jeg altså drillet. Jeg op ad dagen gik drengene spas mig for vidt, så at jeg i erindring om scenen på fabrikken fik stor forskrækkelse. Jeg brast i gråd og tog den beslutning at opgive håndværk og værksted. Jeg gik ned til mesteren og sagde, at jeg kunne ikke tåle den tale og den spøj, at jeg ikke havde lyst til håndværket, og at jeg nu ville sige ham farvel og tak. Forundret hørte han på mig. Han trøstede og opmundrede mig. Det hjalp ikke. Jeg var så bevæget, så betaget og skyndte mig afsted. Der gik jeg nu ude på gaden, Ingen kendte mig. Jeg var ganske forladt. Der huskede jeg på, at i Odense havde jeg læst i aviserne om en italiener, Siboni, der i København var blevet ansat som direktør ved det kongelige musikkonservatorium. Alle mennesker havde jo rost min stemme. Måske, at denne mand ville tage sig af mig. Gjorde han det ikke, der måtte jeg endnu samme aften se at finde en skipper med hvem jeg kunne komme hjem igen til Fyn. Ved tanken om hjemrejsen blev jeg endnu hæftigere bevæget, og i denne lidende stemning søgte jeg Siboni op. Han havde just stort middagsselskab, hvor berømte komponist professor Weisse, digteren Bakkesen og flere var der. Til husjomfruen, der lukkede op for mig, fortalte jeg ikke blot mit ærende om at blive ansat som sanger, men end også mit hele levendes løb. Hun hørte med stor deltagelse på mig, og må have fortalt igen en del af, til jeg ventede længe, før hun kom tilbage, og da hun så kom, fulgte hele selskabet med. De betragtede mig alle sammen. Siboni fulgte mig ind i stuen, hvor klaveret stod. Jeg måtte synge, han hørte opmærksom til. Jeg deklamerede scener af Holberg og et par digte, i hvilke følelsen af min egen ulykkelige stilling således overvældede mig, at jeg brød ud i virkelige tårer, og hele selskabet applauderede. Jeg forudsiger, sagde Bakkesen, at der engang bliver noget af ham, men bliv nu ikke forfængelig, når hele publikum tilklapper dig i bifald. Og nu sagde han noget om den rene, sande naturlighed, og at den gik til grunde med alderen og mellem mennesker. Jeg forstod ikke alt, men et ejendomligt naturbarn må jeg have været, en ganske egen åbenbarelse for ikke at sige fremtoning. Jeg troede ubetinget et hvert menneskes ord, og at alle mente mig det godt. Ikke en tanke havde jeg uden, at jeg også straks udtalte den. Siboni lovede, at han ville uddanne min stemme, og mente, at jeg som sanger ville kunne komme til at optræde på det kongelige teater. Jeg var så lyksærlig, græd og lå, da jomfruen lukkede mig ud og så den bevægelse, jeg var i, klappede hun mig på kinden og rådede mig til næste dag, at gå op til professor Weise. Han mente mig det godt, sagde hun, og ham kunne jeg stole på. Jeg kom til Weise, der selv fra færdig dreng havde arbejdet sig frem. Dybt havde han følt og forstået min ulykkelige stilling, og i det han benyttede øjeblikkets stemning, indsamlede 70 rigsdaler til mig. Det var en hel rigdom. Hver måned kunne jeg, sagde han, afhente hos ham indtil videre 10 rigsdaler. Jeg skrev da straks mit første brev til hjemmet. Et jublende brev. Al verdens lykke var strømmet mig til, meldte jeg. Min mor viste i sin glæde brevet til alle mennesker. Nogen hørte forundret efter. Andre trak på smilebåndet. Ti, der vil komme ud af det hele. Siboni talte ikke dansk. For at jeg nu kunne forstås og igen forstå ham, blev det nødvendigt, at jeg lærte i det mindste lidt tysk. Den københavner ene med hvem jeg havde rejst fra Odense til København, og som efter sin stilling gerne ville gøre mig noget godt, fik en sproglig af til at give mig frit nogle tyske timer. Jeg lærte en del gloser, og Siboni åbnede mig nu sit hus, gav mig føde og sang nogle gange skala med mig. Han havde en italiensk kok og to livlige tjenestepiger. Den ene havde tjent hos Casorti og talt italiensk. Hos disse tilbragte jeg dagen løb med glæde deres ærner, hørte på deres historier, men da de en dag ved middagsbordet sendte mig ind med et af faderne, rejste Ciboni sig bonis, gik ud i køkkenet, sagde til tynet, at jeg ikke var kamariere, og fra den tid kom jeg lidt mere ind i stuen, hvor søsterdatteren Marietta, en talentfuld pige, anvendte en del af sin tid på tegning. Det var Sibonis billede, som Achilles i Pæres opera. Jeg stod model, i førte den store tunika og toga, der passede til den svære og stærke Siboni, og ikke til mig, der var mager og opløben. Men denne uoverensstemmelse morede just den mundre italiener inde, der lå himmelhøjt og tegnede sig fort. Operapersonalet kom dagligt til sangøvelse. Imellem blev sagt mig, at jeg kunne høre dig på. Og når derunder sangen Il Maestro blev utilfreds, så at det italienske blod kom ham op i kinderne, og han i hæftighed brød ud snart på tysk, snart på kurjøs dansk, så uagtet det ikke angik mig, skælvede jeg over alle lemmer, og mere og mere fik jeg angst for ham, af hvem synes jeg min hele fremtid afhang. Skulle jeg så synge skala, der kunne hans alvorlige blik bringe min stemme til at skælve og få tårer op i øjnene. Hikke bange du, sagde han da. Og når han så lod mig at slippe, og jeg kom til døren, kaldte han mig tilbage igen, stak mig nogle penge i hånden. Venig amuseren, sagde han og smilte hjertens god til mig. Siboni var, efter alt hvad jeg senere har forstået og erfaret, en ganske fortræffelig syngelærer og skabte en god skole og dramatisk sang, men bliver publikum i det hele ikke vurderet efter fortjeneste. Mængden så i ham kun en udlænding, der fortærede en gage, som en indfødt kunne have godt af, uden at tænke på, at har ikke blandt de indfødte var en så god og dygtig, som han var det. De italienske operaer, som der tonede gennem Europa, og hvis Siboni førtes på scenen hos os, blev hadefuldt modtagende, ene og alene, fordi de var italienske og Siboni en italiener. Gazzaladre blev udpebet, la straniera lige så, og da Siboni, der efter sin kontrakt, skulle have en beneficeforestilling og dertil valgte på tysk pares opera De Rache des Achilles, i hvilken han selv optrådte i hovedrollen, engang hans glansrolle i Italien, blev her pæbet af ham. Denne uret og Sibonis særdeles fortjeneste er efter hans død blevet erkendt af mange, som dengang foragtede og overså kompositioner af Rossini og Bellini, men åringer efter bøjede sig for Verdi og Ricci, og det kom til den yderlighed, at ingen musik, ingen sang var af værd uden den italienske. Men dette omsving oplevede ikke Siboni. Med sjæl og ild søgte han ikke blot at lære sine elever sangen, men han ville, at de skulle forstå og opfatte karakteren, de fremstillede. Der manglede ham ord i det tyske sprog, det danske havde han endnu mindre i sin magt, og kun i et af disse to forstod de fleste af sangerne ham. Kom han nu til at udtrykke sig komisk, blev dette naturligvis hurtigt opfattet og gengivet. Fra tidlig morgen til om aftenen var jeg i Sibonis hus. Om natten derimod et sted, hvor min uvidenhed med verden havde ført mig. Det vil sige, det var i et ganske skikligt hus, men ikke i en sådan gade. Jeg kunne med de ti riksdaler, jeg månedligt afhentede hos Vejse, ikke bo på en gæstgivergård. Jeg måtte se mig om efter et billig logi, og kom da til at bo hos en madame i Holmensgade, dengang kaldet Ulkegaden. Det klinger forunderligt, men således er det, jeg havde i sandhed ikke tanker om den verden, som her rørte sig om mig, og var så ganske det uskyldige barn, at der ikke faldt en uren skygge i min sjæl. I omtrent tre fjering år kom og gik jeg således hos Siboni. Der mistede jeg min stemme, den var i overgang, og jeg havde hele vinteren og foråret været nødt til at gå med dårligt fodtøj, dagligt haft våde fødder. Stemmen svandt, og der var ikke længere udsigt til, at jeg skulle, som man havde sagt, blive en udmærket sanger. Siboni kaldte mig ind til sig, sagde mig det ærligt og rådede mig, nu sommeren begyndte at rejse hjem til Odense og der lære et håndværk. Jeg, som med henrykkelsens ord havde beskrevet for min mor den lykke, jeg virkelig følte, var ved at fadre mig, skulle nu vende tilbage til hjemmet og der blive til spot. Jeg vidste, det ville ske. Jeg følte det og stod som sønderknust. Dog, just i denne tilsyneladende ulykke, lå et trin opad til det bedre. Som jeg stod der igen forladt og ene, grublende på, hvad jeg nu skulle gøre, til hvem jeg skulle vende mig, huskede jeg på, at jo her i København levede digteren Guldberg, en bror til Obersen i Odense, ham, der havde vist mig som egen venlighed. Snart fik jeg at vide, at han boede ude ved assistenskirkegården den han så smukt har besunget. Jeg skrev til ham, i det jeg var for lejen, ved som tidligere ansigt til ansigt at tale om min stilling og trang. Efter at brevet var kommet i hans hænder, gik jeg til ham og fandt ham mellem bøger og tobakspiber. Han var da endnu en kraftig mand. Hjertelig og venlig tog han imod mig, og da han af mit brev havde set, hvor slet jeg bogstaverede, lovede han mig undervisning i det danske sprog. Og da han derpå forsøgte mig lidt i det tyske, som jeg sagde, at jeg havde talt hos Siboni, fandt han med rette, at jeg kunne trænge betydeligt til også at hjælpes heri, og det ville han. Indtægten af et lille skrift, han udgav, jeg tror en tale på Frederik 6. fødselsdag, lod han tilfalde mig. Man vidste øje med og jeg tror, der indkom over 100 rigsdaler. Også Vejse ved at, at vise sin interesse for mig. Han og flere tegnede sig for en lille sum til mig. Og det samme, det må især fremhæves, gjorde af eget gode hjerte de to tjenestepiger hos Siboni. De kom og tegnede sig hver, at de kvartalsvis ville give ni mark af deres løn. Det blev jo ikke nok kun det første kvartal, men den gode vilje var der. De begge siden sluppet mig af syne. Også komponisten Kulau, hvem jeg ikke der eller nogensinde talte med, tegnede sig på den guldbærske liste, mellem dem, der i et år vil give mig deres skærp. Kulov havde også kendt det at være et færdigt barn. I armodens hus var han vokset op, der fortalte mig, at i vinterens kulde måtte han løbe ærner, og en aften faldt han med ølflasken, han havde hentet. Glasstykker af den berøvede ham hans ene øje. Da husejerinden, hos hvem jeg boede i den omtalte gade, hørte om de penge, jeg ved guldbær og Weisse havde sikret, var hun villig til at tage mig i kost og logi. Og da hun derpå forklarede mig, hvor godt hun kunne sørge for mig, og hvor slemme de var de fleste andre mennesker om i byen, synes jeg, at hos hende alene var mig et sikkert hjem. Det værelse, hun overlod mig, var i øvrigt ikke andet end et tomt spisekammer uden vindue, uden al anden dagslys end det, der fra køkkenet kom ind af den åbne dør. Men jeg skulle have lov, sagde hun, at sidde i hendes stue, så meget jeg ville, og nu kunne jeg prøve, hvor god mad og drikke jeg fik. Og der om to dage tager bestemmelse, men det måtte hun sige mig, at forringere en end 20 rigsdaler om måneden kunne hun ikke have mig. Det var jo en slem betingelse. Især da alle hjælpekilder til sammen ikke bragte det til en højere sum om måneden end til 16 rigsdaler, for hvilket jeg ikke blot skulle leve, men klæde mig og tage alle andre fornødenheder. Ja, jeg må have 20 rigsdaler, sagde madammen, og næste dag efter middagsbordet gentog hun det samme, talte om de onde, fæle mennesker, jeg let kunne komme imellem, og bad mig nu, til hun om et par timer kom tilbage, at give et bestemt svar på, om jeg ville betale de tyverige staler eller straks gå min vej. Jeg, som så let sluttede mig til menneskene, havde i de to dage, jeg var her i huset, fået hende kær som min moder, følt mig så hjemme. Det var en hjertesorg at skulle bort, og hvorhen og til hvem men jeg kunne ikke skaffe flere daler end de 16, jeg havde. Den ville jeg gerne give hende, alle sammen, men det var at blive for lidt. Der stod jeg så inderligt bedrøvet. Madame var gået. Tårerne rendte mig ned over kinderne. Jeg så hende over sofaen hang hendes afdøde mands portræt. Og jeg var så ganske barn, at jeg gik hen og smurte billedets øjne med mine tårer, for som jeg mente, at den døde mand kunne føle, hvor bedrøvet jeg var, og måske der virke ind på sin kones hjerte, så at hun bestemte sig til at beholde mig for de 16. Hun må have indset, at der ikke var flere penge at presse ud af mig, Til da hun kom tilbage, sagde hun, at jeg kun der blive for de 16 månedlige. Og jeg blev glad, takkede Gud og den døde mand. Næste dag bragte jeg hende alle pengene usigeligt lykkelig, fordi jeg nu havde et hjem. Men selv ejede jeg ikke en eneste skilling til sko, klæder eller nogle lignende slags fornødenheder. Jeg var midt i Københavns mysterier, men jeg forstod ikke at læse dem. Hos madammen var for uden mig i kost en ung venlig dame, der havde været sig ud til gården, levet alene og græd samtidig. Ingen kom til hende uden hendes gamle far, og han kom kun om aftenen, når det var mørkt. Jeg lukkede ham ind gennem køkkendøren. Han var i simpel frakke, meget hylde til op om halsen og med hatten ned i øjnene. Sin aften te drak han hos datteren, hed det. og der måtte ingen komme der ind, for han var menneskesky. Hun blev altid så alvorlig hende mod den tid, han skulle komme, og syntes ikke glad. Mange år efter, da jeg var kommet på et andet livstrin, da den fornemme verden, og hvad man kalder salonlivet åbnedes for mig, så jeg en aften midt i den oplyste sal, en dekoreret fornem ældre herre træde ind. Det var den gamle menneskesky far, ham jeg havde lukket ind af køkkendøren, da han kom i den tarvelige frakke. Vi kendte ikke hinanden. Ham i det mindste faldt det vist ikke ind, at jeg som fattig dreng i hint hus havde åbnet ham døren, når han gav sin gæsterolle. Jeg så dengang kun den værdige fader i ham, og havde alene tanke for mit eget komediespil. Ja, jeg var dengang endnu så ganske barn, og dog 16 år, at jeg, ligesom hjemme i Odense, endnu legede med dukker og dukketeater, som jeg selv gjorde. Daglig sad jeg og syede dukkeklær, og for at få broget lapper, der til, gik jeg ind i butikkerne på Østergade og Købmagergade, og bad om de ville forære mig prøver på tøj og silkebånd. Min fantasi bevægede sig så ganske i denne dukkestads, at jeg ofte stod stille på gaden og betragtede de rige damer i silke og fløjl, og i tankerne forestillede mig alle de kongekåber, slæb og ridderdragter, jeg kunne lave ud af deres klæder. Med fantasien så jeg al deres pynt og stads under min saks. Det var hele timers tankeøvelse. Jeg ejede som sagt ikke en skilling. Madame fik dem alle, men når jeg så en gang imellem måtte besøge et langvejs byærende for hende, gav hun mig altid en otte skilling derfor. Det havde jeg fortjent, sagde hun, og hun ville ingen gøre uret. For pengene købte jeg da papir til at skrive på, eller gamle komediebøger. Morskabslæsning fik jeg snart en hel del af, og det er fra Universitetsbiblioteket. Regentsprovsten, den gamle Rasmus Nyrup, om hvem jeg er fra Bunkeflods hus vidste, at han var en bondesøn og havde gået i Odenses lærte skole, var jeg en gået op til, fortalt, at også jeg var fra Odense. Min ejendomlighed tiltalte den gamle mand. Han fik godhed for mig, og på biblioteket over Runde Kirke lod han mig gå om og se i bøgerne. Kun at de sættes på rette sted, og dermed var jeg i højeste grad samvittighedsfuld, som med de mange bøger med billeder, han lod mig at låne hjem. Jeg var meget glad. En stor glæde tilhavde jeg, ved at Guldberg formåede skuespilleren Lindgren til at instruere mig som vortende skuespiller. Jeg måtte lære flere af Holbergs Henrik og dumme Knøse, således jeg Kino i de to grenaderer, Et rollefag jeg havde et vist talent for, men min lyst var at spille Correggio. Jeg fik også lov at lære den rolle udenad. Lindgren lod mig at sige for sig i monologen i billedgalleriet. Og uagtet han lå og spurgte mig, før jeg begyndte, om jeg virkelig troede, at jeg kunne komme til at ligne den store mester Coraggio, hørte han med mere og mere alvor på mig, og da jeg endte, klappede han mig på kinden og sagde, følelse har de, men de er ikke skuespiller. Det er ikke det, de skal være. Hvor herre ved, hvad det er. Tal med Guldberg om at få lært noget latin det fører altid på vej til studenten. Jeg studerer? Det var nu ikke længe kommet i min tanke. Teatret var mig nærmere og kærere. Men latin kunne jeg jo gerne lære, det klang mig også stor, det kunne sige, jeg lærer latin. Først talte jeg til madame, der havde skaffet mig fri undervisning i tysken. Men hun sagde mig, at latin var det kostbarste sprog i verden at det var ikke muligt at få det lært frit. Gulberg fik imidlertid en af sine venner, nu afdøde provst Benzin, til velvilje at give mig ugenlige et par timers undervisning deri. Solo danser inden Dalen og hans kone. Hun især, en inde dengang af betydning, hvem Rabeck og flere af den tids digtere besang, åbnede for mig deres hyggelige hjem. Og det var på den tid det eneste, jeg havde. De fleste aftener tilbragte jeg her, og den milde hjertelige kone var mig som en god moder. Manden tog mig med på sin danseskole. Det var dog et skridt, dreje nærmere. Der stod jeg den hele formiddag der ved den lange stok og strakte ben, lærte at gøre battement. Men uagtet min flid og gode vilje, lovede jeg ikke meget for dansen. Her Dalen erklærede, jeg næppe dræbte videre end til at blive figurant. Det havde jeg i midlertid opnået, at jeg tog at om aftenen kom bag kulisserne, hvor der i den tid ikke herskede nutidens orden. Her var opfyldt med alskens mennesker, de som selve loftet gav plads for tilskuere. Disse betalte der et par skilling til maskinkaldene, og her var altid fuldt og tit det bedste selskab. Man ville så gerne se teatrets mysterier. Jeg ved høje fornemme fruer og frøkner, som inkognito der tog til takke med at sidde ved siden af nybords bare for at vide, hvorledes det gik til deroppe. Bag kulisserne altså kom jeg. Ja, jeg fik en også fri adgang til figurant indelogen i tredje etage, tog der sidde på den bageste bænk, og jeg blev uagtet min længde aldeles betragtet som barn. Hvor var jeg dog lykkelig, det forekom mig, som om jeg allerede havde foden helt inde på scenen og hørte med til personalet. Men endnu havde jeg ingen aften været inde på brædderne. Dog også det forventede øjeblik kom. En aften gav man operetten de to små I Ida Wolf, nuværende i Holstein, var der sang elev. Jeg kendte hende fra Siboni, hvor hun altid talte mildt og venligt til mig kort før operetten skulle begynde, mødtes vi bag kulisserne, og hun sagde mig, at i markedscenen, som forekom i stykket, kunne enhver, selv maskinfolkene, gå ind for at fylde scenen, kun måtte man først få lidt sminke på kinderne. Det fik jeg snart, og lyksærligt trådte jeg ind med de andre. Jeg så lamperækken, sufløren og hele det mørke tilskuerrum. Jeg var i mine sædvanlige klæder, jeg tror i konfirmationskjolen, der holdt det nu, men i hvor meget jeg selv altid børstede på den og syede på den, var den, ligesom snittet den havde, temmelig dårlig. Min hat var mig alt for stor og faldt mig næsten ned over øjnene. Jeg vidste alle disse mangler, og for at skjule dem gjorde jeg mange højst kajtede bevægelser. Jeg tog ikke hold mig rank, for der ville vesten vise, at den var mig alt for kort. Støvlehælene havde jeg slidt temmelig skæve, og det hjalp ikke på holdningen. Lang og mager var jeg, og jeg havde erfaret og vidste, at man nok kunne gøre sig lystig over mig. Dog i dette øjeblik var jeg kun opfyldt af den lykke første gang at træde frem foran lamperækken. Mit hjerte bankede stærkt i det, jeg trådte ind. Der kom en af sangerne, som dengang førte et stort ord, og nu glemt. Han tog mig derinde i hånden, og spottende lyk ønskede han mig til min debut. Må jeg præsentere dem for det danske folk, sagde han, og trak mig hen imod lamperne. Man skulle le af min personlighed, ville han. Jeg følte det. Tårerne kom mig i øjnene. Jeg vred mig løs fra ham og forlod scenen. På den tid komponerede her Dalen en ballet Amida. Jeg skulle her være med og være en trold. Mit eget ansigt sad i gabet på en frygtelig maske. Fru Johan Louise Heiberg var som ganske lille pige også med i samme ballet. For denne er det første gang, jeg erindrer hende, og i programmet til Amida står også første gang hendes navn trygt, ligesom mit. Det var et moment i mit liv, at mit navn nu stod trygt. En nimbus af udødelighed, synes jeg, lå der i. Hele dagen hjemme måtte jeg se på de trygte bogstaver. Jeg tog balletprogrammet ned i seng om aftenen, lå ved lyset og stirrede på mit navn, lagde det hen for at tage det igen. Det var en lyksalighed. Allerede gik jeg nu på andet år i København. Pengene, jeg havde fra Guldberg og Vejse, var optagende. Jeg var i et år blevet ældre, i det mindste i ondselighed. Jeg led ved at tale til nogen om mine savn og min trang. Jeg flyttede ind hos en skiberenke, hvor jeg uden logiet kun havde en kop kaffe om morgenen. Det var tunge, mørke dage. Konen troede, at jeg om middagen gik ud og spise hos familier, og der sad jeg på en bænk i kongens have og spiste et lille hvedebrød. En enkelt gang vågede jeg mig ind i et af de simpleste spisehuse og valgte der det mest afsides bord. Mine støvler var i tu. I vort vejr gik jeg altid med våde fødder. Havde intet varmt tøj på i den kolde årstid. Jeg var i grunden meget forladt, men følte ikke hele vægten, der jeg er. Et hvert menneske, der talte venligt til mig, troede jeg var mig en ærlig ven. Gud var hos mig i min lille stue, og mange aften, når jeg havde læst min aftenbøn, kunne jeg barnligt vende mig til ham og sige, det bliver jo snart godt. Jeg havde den faste tro, at det måtte og ville det blive, Gud kunne ikke slippe. Fra min tidligste barndom havde jeg den forestilling, at således som det gik os nytårsdag, ville det gå os hele året. Mit højeste ønske var, at jeg i det nye år måtte få en rolle i et stykke og træde frem på scenen. Der kom siden nok gashen. Det var nytårsdag. Teatret var lukket, men ikke opgangen til selve scenen. Her sad en gammel halvblind portner. Ham smuttede jeg med bankende hjerte forbi, kom ind mellem kulisser og tæpper, gik lige hen over scenen mod orkestret, faldt på mine knæ. Men ikke et vers kunne komme mig i tanke, og noget måtte jeg jo sige højt, skulle jeg i dette år komme til at tale på scenen. Der læste jeg med lydelig stemme mit faderbord og gik bort i den trygge forvisning, at jeg nu nok i årets løb kom frem i en rolle. Der gik måneder, men jeg fik ingen rolle. Det blev forår, og det var nu alt på tredje år, jeg drev om her i København. I alt den lange tid havde jeg kun en eneste gang været ude i skoven. Jeg var gået til dyrehaven og havde der aldeles tabt mig i beskuelsen af folkeløstigheden, som dengang åndede her, som i øens Sankt Hans aftenspil menneskevremmel på bakken, beridere, vilde dyr, gønger og kunster, vaffelbutikker med pyntlige hollænder ender, jøden under træet, alt det var der dengang. Skærende violiner, sang og klang, alt dette henrev mig langt mere end hele skovnaturen. Alt var så levende, så broget, så nyt. En dag i foråret var jeg gået ud til Frederiksberg. Der i haven stod jeg pludselig under de første udsprungne store bøge, Solen gjorde bladene transparente. Der var en duft, en friskhed. Græsset var så højt, fuglene sang. Jeg blev overvældet af og begyndte at juble med. Jeg slyngede mine arme om et af træerne, kyssede bakken. Jeg var i dette øjeblik ganske naturmenneske. Er han gal, sagde en mand tæt ved mig. Det var en af slotsbetjentene, og jeg løb fra skrækket derfra og gik så besindig og stille til byen. Min syngestemme havde imidlertid begyndt at vinde i klang og fylde. Herr Crossing, en bror til digteren, var da korskolens syngemester. Han hørte mig synge og tilbød mig plads på skolen, i det han mente, at jeg ved at gå med i kor, kunne få stemmen sunget ud og dertil vinde frihed i at bevæge mig på scenen. Efterhånden fik jeg måske da nok nogle små roller. En ny mulighedens vej til at komme fremad, der hvor jeg helst ville, syntes at åbne sig. Fra danseskolen gik jeg nu til syngeskolen og trådte med op i korene snart som hyrde, således i Røverborgen og i Johanne Montfaucon, snart som kriger, matros og sligt. I parterret havde jeg nu lov at gå ind, når der ikke var udsolgt, og jeg forsømte det aldrig. Teatret var ganske min verden. I den levede jeg, og i den drømte jeg, og der var det så rimeligt, at jeg glemte at læse min latinske grammatik. Jeg hørte også flere sige, at for at synge i kor behøvede man ikke at kunne latin, og uden den kunne man også nok blive en stor skuespiller. Jeg fandt dette overmodet rigtigt, var af latinsk grammatik, og derfor med eller uden grund undskyldte jeg mig flere gange ved de latinske aftentimer og gik hellere i parteret. Gulberg fik det at vide, blev vred derover, og med ret, og for første gang i mit liv fik jeg en alvorlig streng bebrejdelse, der næsten knuste mig til jorden. Jeg tror ingen forbryder ved at høre forkynde sin dødsdom kan rystes mere end jeg blev det ved Guldbærs ord. Det må have udtrykt sig i mit ansigt til han sagde, spil bare ikke komedie. Men det var ikke komediespil. Jeg skulle nu ikke læse latin længere. Jeg følte i en grad som aldrig før min afhængighed af menneskenes godhed. Jeg savnede det nødvendigste. Enkelte øjeblikke, kom mørke, alvorlige tanker om min fremtid til andre tider, havde jeg igen hele barnets sorgløshed. Ingen efter Danmarks berømte statsmand Christian Kolbjørnsen og denne datter, fru van der Masse, der hofte af mig hos kronprinsesse Karoline, var de to første af den højere stand, som tog venligt mod den fattige dreng. De hørte på mig med deltagelse og så mig jævnligt hos sig. Fru Kolbjørnsen boede om sommeren på bakkehuset, der ejedes af digteren Rabæk og hans hustru. Filemon og Baukis, som de i digt blev kaldte. Jeg kom under deres tag og snart i deres stue. Rabeck selv talte aldrig nogensinde til mig. Den eneste tilnærmelse var en gang i haven, hvor han styrede lige hen imod mig, som om han ville sige et par ord. Men i det, han var mig nær og festede øjnene på mig, vendte han pludselig om igen og gik. Fru Rabeck med sin livlighed og venlige karakter indlod sig derimod en del med mig. Jeg havde da begyndt at skrive en slags komedie og læste den for hende. Straks ved de første scener udbrød hun, men der er jo hele stykker, der i de har skrevet ud af øens og ingemand. Ja, men de er også så dejlige, svarede jeg, ganske uskyldig og læste videre. En dag, da jeg fra hende ville gå op til fru Koldbjørnsen, rakte hun mig en håndfuld roser og sagde, vil de tage dem med op? Det vil vist fornøje konferensrådet inden at få dem af en digters hånd. Det var herligt spøjt, disse ord blev sagt. Men det var første gang, at nogen det digternavnet i forbindelse med mit. Det gik mig igennem blod og sjæl. Vandet kom mig i øjnene. Og jeg ved, at fra dette øjeblik af, var min tanke vagt for at skrive og digte. Det havde før kun været min en leg til afveksling med dukketeatret. Nu stod det højere. Nu var det målet. En dag kom jeg herud, og som jeg syntes meget pyntelig, jeg havde af Edvard Koldbjørnsen fået en meget god blå kjole. En så god havde jeg aldrig før ejet, men den var mig alt for stor og hvid, især over brystet. Jeg havde ikke råd til at få den omsyet, og så knappede jeg den helt op mod halsen. Tøjet så nyt ud, knapperne skinnede blanke, men over brystet hang den vel meget i pose. For nu i hjælp på det, fyldte jeg det tomme rum med en mængde af de gamle komedieplakater, jeg havde. De lå løse på hinanden mellem brystet og kjolen. Denne kom nu til at slutte, det vil sige, jeg fik et puklet bryst. Og med det viste jeg mig for fru Koldbjørnsen og for fru Rabæk. De spurgte mig straks om, hvad alt det var, jeg havde på brystet. Jeg skulle åbne kjolen, det var jo så helt værd. Men jeg tog mig nok i agt. Ingen fik mig til at lukke op. Der ville alle plakaterne have væltet ud. For uden Rabeks og Koldbjørnsens både om sommeren herude nuværende etatråd Tile. Han var dengang ung student, men allerede hederlig kendt som den, der havde løst Bergesens gåde, Skrevet smukke sonetter og udgivet danske folkesavn på det kongelige teater, havde set opført hans tragedie Pilgrimmen. Jeg var lykkelig ved at tale med ham. Han havde følelse, begejstring og deltagelse. Stille opmærksom har han fulgt mig, indtil vi nu står som venner. Han var en af de få dengang, som sagde mig i sandheden, når andre kun gjorde sig lystige på min bekostning og kun havde øje for det puserlige i min naturtilstand. Rabeks yndling, skuespillerinde Madame Andersen, som også boede på bakkehuset, havde i spørg givet mig navnet Der Kleine Deklamator. Og som sådan var jeg blevet kendt. Jeg var en kuriositet, man morrede sig over mig, og jeg, ja, jeg så i hvert smil, kun bifaldssmilet. En af mine senere venner har fortalt mig, at han omtrent på den tid så mig første gang, det var i en rig, bekendt, grosseret salon, hvor man for at gøre sig lystig over mig, bad mig fremsige et af mine egne digte. Og jeg skal have sagt det med en følelse, udtalt mig i digtet så ubevidst, så inderligt, at spotten forvandledes til deltagelse. Et tilholdssted, om jeg så kan kalde det, en hyggelig lille stue, hvorfra ligesom fortidsrøster klang ind i mit letmodtagelige sind, fandt jeg og må ikke glemme at omtale. Det var hos en værdig gammel kone, moren til vores berømte, nu afdøde Urban Jørgensen. Hun havde en lys forstand og meget dannelse, men tilhørte ganske en forsvunden tid, levede i erindringen om dens mennesker. Hendes far havde været slotsforvalter på Antvorsgård, og der sagde hun, kom om søndagen tit Holberg fra Sorø. Han og hendes far gik op og ned ad gulvet og talte om politik. Moren, der sad ved spinderokken, ville en dag tage del i samtalen. Jeg tror, rokkehovedet taler, sagde Holberg. De ord kunne mor aldrig tilgive den vidige grove herre. Hun, der dengang var et lille barn, sad nu som gammel, gammel kone og fortalte mig alt dette. I hendes hus var digteren Vessel kommet og havde drevet lystigt spil med den pertentlige rejser, hvis frygtelige ildebrandshistorier, vi alle kender. Han havde lavet den arme mand i sko og silkestrømper vandre hjem gennem de sølede gader. Hun læste dagligt sine klassikere, Corneille og Racine. Om disse talte hun til mig, om deres store tanker og fremstillede karakterer. Hun kunne således ikke let gå over i beundring for den nyere romantiske dækning. Men mors varme sind talte hun om sin forviste søn, ham der i krigen så eventyrligt var trådt op på Island, som dette ølands konge, og hvorfor han nu aldrig mere tog at vende tilbage til Danmark. Træk af hans karakter og vilje, der alt i drengeårene viste sig, vidste hun at fremhæve. Man vil forstå, hvor tiltrækkende den gamle kones selskab blev mig ved alt, hvad hun havde oplevet, tænkt og læst. Og jeg var hos hende et kært barn, hun gerne så. Hun hørte mine første vers om min tragedie, Skovkapellet, og sagde en dag med en alvor, der betog mig, de er en digter, måske som ønsligere. om ti år. Ja, så er jeg død af borte, men tænk på mig. Jeg husker, at tårerne med et trængte sig frem i mine øjne. Jeg blev så højtidlig, så særligt greben ved, hvad hun sagde, men ved til lige, at jeg slet ikke troede, at det var muligt, at jeg kunne blive en digter, som man erkendte en sådan mindst nævne, når man nævnede ønsligere. Egentlig skulle de studere, sagde hun. Men der er mange veje til Rom. De kommer vel af deres vej derhen. Studere skulle de, gentog folk. Daglig hørte jeg, hvor godt og vigtigt jeg, hvor aldeles nødvendigt de ville være for mig. Man opmuntrede mig til at lægge mig efter videnskaberne. Ja, der var de, som skændte, fordi jeg ikke gjorde det, og sagde mig, at det var min pligt at studere. Ellers ville der aldrig blive noget af mig. Men jeg gad nok helst gå og drive. Det var alvorligt ment, men ingen gjorde et skridt for at hjælpe mig. Jeg havde det i grunden kummerligt. Det var tungt for mig at opholde livet der faldt det mig ind at skrive en tragedie. Indleverer den til det kongelige teater, og når der stykke blev spillet, ville jeg få pengene, jeg fik derfor, begynde at studere. Mens Guldbær endnu læste dansk med mig, havde jeg efter en tysk fortælling Skovkapellet, der stod i Rosenkildes brevduen, skrevet en tragedie på rimfri vers. Den bliver Guldbær betragtet som en dansk stil, en øvelse i sproget, og på det mest bestemte havde han forbudt mig er indleveret til teatret dette arbejde. Jeg skrev altså et nyt, en anden tragedie. Ingen skulle kende forfatteren. Selv opfandt jeg handlingen. Det blev en fædrelandsk tragedie kaldet Røverne i Vissenberg. I løbet af 14 dage var den færdig og renskreven. Men der var næppe et ord i den rigtig bogstaveret, til ingen havde hjulpet mig. Anonymt skulle stykket indleveres. Dog en blev indviet i hemmeligheden, frøken Tønder Lund, den unge dame, jeg i Odense gik til konfirmation med. Hun, den eneste, som der havde været venlig og god mod mig og forærede mig en rose. Hende havde jeg opsøgt i København. Af hende var jeg blevet deltagende og omtalt i den koldbjørnske familie, hvor det ene bekendtskab førte til det andet. Hun betalte en for at skrive et læseligere eksemplar end mit var. Min håndskrift tog jo heller ikke kendes, mente vi, og nu blev tragedien indleveret. Efter seks ugers forløb, i hvilket jeg levede i store og dristige forhåbninger, kom stykket forkastet tilbage, og brevet, som fulgte med, sagde, at stykker, der i den grad, som dette forrådte mangel på al elementardannelse, dannelse, ønskede man ikke oftere at modtage. Det var just ved skuespilsæsonens slutning i maj 1822, der fik jeg fra teaterdirektionen et andet brev til underretning om, at man entledigede mig fra kor- og danseskolen, der ikke kunne føre til noget for mig, men man ønskede, at mine mange venner ville tage sig af mig og skaffe mig den dannelse og de kunskaber, der hørte til, for at blive noget dygtigt i verden, uden hvilket det ikke hjalp at have noget slags talent. Jeg følte mig der som stødt ud i Romsø, uden hjælp og uden tilhold. Jeg måtte skrive et stykke for teatret, det måtte antages, det var den eneste frelse, den eneste redning endnu for mig. Og nu skrev jeg efter en fortælling af samsø, en tragedie, Alf Sol. Jeg var selv henrykt over de første akter, og med disse introducerede jeg mig straks hos Shakespeares oversætter, nu afdøde admiral Peter Wolf, i hvis hus og familiekreds jeg siden fandt et sandt hjem. Han fortalte overringer derefter i spøg og med lidt overdrivelse om vort første bekendtskab, at i det, jeg kom ind ad døren, skal jeg straks have begyndt. De har oversat Shakespeare, ham holder jeg så meget af, men jeg har også skrevet en tragedie, vil de bare høre. Wulf bød mig først at spise frokost med sig, men jeg vil ikke nyde noget, men læste i galop, og da jeg var færdig, skal jeg have sagt, kan der ikke nok blive noget af mig, for det vil jeg så gerne. Jeg stak nu papirerne i lommen, og efter hans fortælling svarede jeg, da han bad mig at besøge sig snart igen, ja, det skal jeg, når jeg har skrevet en ny tragedie. Ja, så vil det jo vare temmelig længe, svarede han. Nej, jeg tænker nok, sagde jeg, at jeg har en færdig igen om 14 dage, og med de ord var jeg ude af døren. Fortællingen er vist nok lidt grupperet, men farven er der af min personlighed, som den da var. Hos H.C. Ørsted havde jeg også selv indført mig. Det var som et guddommeligt fingerpeg, at jeg just vendte mig til de ædleste og bedste, dem, hvis betydning jeg egentlig slet ikke kendte og kunne vurdere. Fra første øjeblik, med disse voksne deltagelse, der i de sidste år blev sandt venskab, fulgte Ørsted mig til sin død. På min åndsudvikling havde han en stor indvirkning, og var den af alle, som under hele min digterudvikling åndelig holdt mig oppe, gav mig mod og forudsagde mig en erkendelsens fremtid også i mit fædreland. Hans hus blev mig tidligt et hjem. Hans børn, som små har jeg leget med, set dem vokse op og bevare deres kærlighed til mig. I hans hus har jeg fundet mine ældste uforandrede venner. Også i provst Gudfeldt, da der levede og var en taler, fandt jeg en venlig, deltagende mand. Han var den, som der udtalte sig om mig mest varmt og med mest forhåbning, og da han havde læst min ungdommelige tragedie Alf Sol, indsendte han den for mig med en anbefaling til teaterdirektionen. Jeg levede mellem håb og frygt. Blev også dette arbejde forkastet, der vidste jeg ikke mere, hvad jeg skulle gribe til. Jeg havde i sommerens løb prøvet den bedre nød, men jeg udtalte den aldrig. Ellers ville de mange, der nu kendte mig, vist have afhjulpet den. En falsk ondseelse forbød mig at sige, hvor tungt jeg havde det. Mit ansigt strålede af glæde, når man talte venligt til mig, og en lykke opfyldte mig så uendelig. Jeg læste derfor første gang Walter Scott. Hans romaner var et åndens liv, der opgik for mig, en ny verden, jeg så ind i. Jeg glemte her virkelighedens trang omkring mig, og gav til lejebiblioteket, hvad jeg skulle købe middag at spise for. For den tid netop skriver sig mit første bekendtskab med den mand, der siden gennem årene er blevet mig en kærlig fader og i hvis børn, jeg har fundet mine søskende. Den familie, jeg ligesom er vokset ind i. Jeg behøver kun at nævne mandens navn, og hele den ældre slægt ved, hvad han har virket og gjort i statens tjeneste til gavn for det hele og for enkelte en af de dygtigste i forretningslivet, det ædleste og bedste hjerte, forenet med den mest bestemte kraftige vilje, geheime konferensråd Jonas Kolin. Imellem hans mange højst forskellige virkekredse var også den at være direktør ved det kongelige teater. En hver sagde mig, at var jeg så lykkelig at vinde denne mands interesse, der ville der blive gjort noget for mig. Det var Provst Gutfeldt, som først omtalte mig for ham, og første gang gik jeg nu op i det hus, der siden blev mig hjemmet hjem. Karl Bernhard har i sin roman Krøniker fra Christian den tid omtalt den gamle gård fra dens fortid ind til den sidste betydning ved Kolin. Da Københavns Østerport stod for enden af Østergade, og det nuværende Kongens nytår var åben mark, lå der hen imod Sankt Anna Kapel et landsted, hvor den spanske minister boede om sommeren. Det var dette hus, der siden længe til for få år siden lå skævt og kantet en bindingsværksbygning i den anselige gade. En gammeldags træaltan førte op til indgangen i første stokværk. Det indre, snævre gårdsrum havde sit kluntede trægalleri under det fremspringende tag, men ud til gaden selv bredte et gammelt træ sine grene hen over gården mod den spidse gavl. Dette hus skulle blive mig et forældreligt hjem, og våd dvæler ikke gerne ved at skildre hjemmet. Nu pranger har en ny pyntlig gård. Håndværkere og sang, da de rejste den, du nye går giv lykke må, bo her som i den gamle. Men denne, ja, selv den, nu er den gamle minder. Jeg kom herhen. Kolin talte til mig. Jeg så kun forretningsmanden i ham. Han sagde ikke mange ord, og hans tale var alvorlig og næsten streng for mig. Jeg gik bort uden at vente fra denne mand nogen deltagelse. Og just Kolin var det da, som inderligst tænkte på mit vel. I stillhed virkede derfor, som han i hele sit liv har gjort det for mange af landets nu virksomme mænd. Der forstod jeg ikke den rolighed, hvormed han syntes at høre, mens hans hjerte kunne bløde ved, hvad den trængende sagde ham, og når denne var borte, tårerne kom i hans øjne, og han med iver og held altid vidste at virke og hjælpe. Mit indsendte stykke, som så mange overvældede mig med lovtaler for, berørte han let og løst, så jeg betragtede ham mere som en uven end som en beskytter. Men efter nogle få dages forløb blev jeg kaldt op til teaterdirektionen. Rabek førte ordet overgav mig manuskriptet til Alf Sol og sagde, at dette stykke var ubrugeligt for scenen, men at man dog havde fundet der i så mange guldkorn, at man havde det håb, at jeg ved alvorlige studier, ved at komme i en skole og forfra at lære, hvad det hørte til, ville måske en gang kunne levere den danske scene arbejder, som der var værdige at opføres. For jeg nu kunne leve og tilegne mig den nødvendige undervisning, var det, at Karlin havde talt min sag hos kong Frederik den 6., der for nogle år eller noget havde forundt mig en sum fra finanserne til mit underhold, og at direktionen for de lærte skoler havde skænket mig fri undervisning i Slagelse Latinskole, hvor just en ny og, som man sagde, driftig rektor var blevet ansat. Jeg var næsten stum af overraskelse. Aldrig havde jeg tænkt, at mit liv skulle tage denne retning. Jeg var forunderlig betagen og havde egentlig ingen rigtig forestilling om den vej, jeg nu skulle gå. Med den første afgående post skulle jeg rejse ud til slagelse. Fra Kolin kunne jeg kvartalsvis modtage pengene til mit underhold. Ham måtte jeg holde mig til, og han skulle vide om min flid og fremgang. Jeg gik anden gang op til ham og sagde min tak. Denne gang indlod han sig lidt mere med mig, talte så mildt og hjerteligt, sagde, skriv mig uforbeholden til om, hvad de behøver og hvorledes det går dem. Og fra den time voksede jeg fast til hans hjerte. Ingen fader har kunnet være mig mere, end han var og er Ingen har mere inderligt glædet sig over min senere fremgang og erkendelse. Ingen har mere hjerteligt delt hver af mine sorger, end han, og følt for mig, som var jeg et af hans egne børn. Hans velgærning blev given, uden at et ord eller et blik gjorde mig den tung. Det var ikke tilfældet hos alle, som jeg ved denne min forandring i skæbne måtte bringe min tak. Man bad mig huske min ubegribelige lykke, min armod og pålagde mig strengt at være flittig. Afrejsen var så hurtigt bestemt, og endnu havde jeg selv ét anliggende at ordne. På samme tid nemlig, som jeg indleverede Alf Sol, havde jeg talt med en bekendt fra Odense, en ung mand, der bestyrede bogtrykkeriet for en enke, og har ham fået tilsavn om, at Alf Sol og en lille fortælling genfærdet ved Palnatokus grav skulle blive trygte. Manuskriptet fik han. Det skulle imidlertid ligge urørt i trykkeriet, indtil jeg skaffede et vist antal subskribenter, men disse var endnu ikke bragt til veje. Før afrejsen løb jeg til trykkeriet, har var lukket, og så lod jeg sagen blive derved rimeligvis da ikke utilfreds ved muligheden, at det dog kunne blive trygt og læst. Desværre skete dette, og det overringer efter, i det at manden, som havde modtaget manuskriptet, var død, og jeg troede det hele henkastet og glemt. Bogen udkom uden mit vidne og min vilje, udkom i sin uforandrede skikkelse, med et pseudonymt forfatternavn. Jeg havde givet mig et, der ved første øjekast tyder på den mest kolossale forfængelighed, og dog ikke var det, men meget mere kærlighed, som barnet kan have den, og derfor giver sin dukke navn efter hvem det mest holder af. Jeg elskede William Shakespeare og Walter Scott, og så elskede jeg naturligvis også mig selv. Jeg tog derfor mit navn Christian, og så havde jeg pseudonymnavnet William Christian Walter. Bogen findes endnu. I den står tragedien Alf Sol og fortællingen Genfærd ved Palnatokes grav, i hvilken hverken Genfærd eller Palnatokes spiller nogen rolle. Det er en meget rå efterligning af det markerede hos Walter Scott. Dana er i prologen den ordførende. Hun siger, at jeg er kun 17 år, og at jeg her bringer en krans af bøgerødder og af danske blomster. Det hele er, som det jo måtte være, et højst umodent arbejde. En smuk efterårsdag rejste jeg med posten fra København for at begynde skolelivet i Slagelse, det sted, hvor Bakkesen og Ingemann også havde gået deres skolegang. En ung student, som en måned forud havde taget sin artium og nu rejste hjem til Jylland for at vise sig som student og se forældre og venner, sad ved min side og jublede af glæde over det nye liv, der lå ham åbent. Han forsikrede mig, at han ville være det ulykkeligste menneske, var han i mit sted og nu skulle begynde at gå i latinskole igen. Det var noget ganske redsomt. Men jeg rejste med godt mod til den gamle by. Min mor fik fra mig et lyksærligt brev, og inderligt ønskede jeg, at dog min far og gamle farmor havde levet og hørt, at nu kom jeg i den latinske skole. Da jeg sent om aftenen nåede slagelse, og det af i gæstgivergården, spurgte madammen der, hvad mærkeligt har var i byen. Den nye engelske sprøjte og pastor Bastholms bibliotek, svarede hun, og det var omtrent også alle mærkelighederne. Et par lanceneofficerer udgjorde den finere herreverden. I hvert hus vidste man, om en disciple i sidste måned var flyttet op eller ned. Skolen var i byen et stort konversationstema, der vekslede med talen om privatteatret. Til generalprøverne her havde skolens disciple og byens tjenestepiger fri adgang, hvorved det bevirkedes, at de spillende vendede sig til at træde op for fuldt hus. I billedbog Uden Billeder, fjerde aften, har jeg givet en skitse Jeg kom i kost hos en skikkelig enke af den dannede klasse, havde min lille stue ud til haven og marken, Vinløvet hang om de grønne solbrændte ruder. I skolen fik jeg plads mellem små drenge i den næstnederste klasse, til jeg vidste aldeles ingenting. Jeg var virkelig som en vild fugl, der er sat i bur. Den bedste vilje havde jeg til at lære, men øjeblikkeligt famlede jeg i. Jeg bar mig alt som en, der uden at kunne svømme er kastet i havet. Det galt for mig alligevel at død at komme frem, den ene bølge kom efter den anden, enhed, matematik, en anden grammatik, geografi osv. Jeg følte mig overvældet, og frygtede, at jeg aldrig kunne svømme igennem. Snart udtalte jeg et navn rent galt, snart blandede jeg det ene i det andet, eller jeg gjorde et fantasispørgsmål, som ingen danne skoledreng tog at gøre. Rektoren, der havde en egen lyst til at spotte os alle sammen, fik naturligvis stor anledning til hos mig og jeg blev angst og forknyt. Alt værskriveri havde jeg fornuftigvis opgivet, og dog blev jeg straks sat til at gøre tjeneste deri. Rektoren skulle indsættes, når biskoppen kom til visitats. syngelæreren overdrog mig at skrive sangen. Jeg skrev den, og den blev sunget. Men uagtet jeg i en tidligere tid ville have følt mig glad ved, at jeg blev en af de virkende ved en sådan lejlighed, fornam jeg her just første gang ret den sygelige sørmodighed, som siden i en række af år fulgte mig. Under festen gik jeg uden for kirken på den lille kirkegård. Jeg stansede ved en forfalden grav. Navnet på den kendte jeg. Her hvilede lægen, digteren Frankenau, der havde sunget om Christiansborgs slots ruiner og skilt fra dig ved bjerge, bølge, dale. Jeg var forunderlig bemodig og bad Gud, at jeg dog måtte blive en digter som Frankenau, eller snart ligge i jorden som han. Rektoren talte ikke et ord til mig om min festsang. Jeg synes end også, han betragtede mig med et strengere blik. I alt så jeg op til ham som til en højere magt. Hvert ord, han sagde, selv spottens, troede jeg ubetinget på, og da han straks en af de første dage, i det jeg gav et forkert svar på, hvad han spurgte om, sagde, jeg var dum, meldte jeg som vidtighedsfuldt dette til Colin, i det jeg udtalte min angst for ikke at fortjene, hvad man havde gjort for mig. Karlin skrev mig et par beroligende ord til, og snart begyndte jeg også i enkelte videnskaber at få ret gode karakterer, men uagtet det gik jævnt fremad, tabte jeg dog mere og mere tilliden til mig selv. Ved en af de første eksamener fik jeg med til rektorens ros. Han nedskrev den end også i min karakterbog, og lykkelig herover nød jeg et par feriedage i København. Guldbær, der så min fremgang og min alvorlige gode vilje, tog venlig imod mig og roste min stræben. Skriv bare ingen vers, sagde han. Det samme gentog de alle, og jeg skrev ingen vers, tænkte strengt på min pligt og det fjerne uvisse håb at blive student. Jeg tør sige, at jeg var meget flittig og man lod mig også derfor, så snart det nogenlunde kunne ske, rykke op i en højere klasse. Men da jeg altid kom, der ikke moden nok, blev det en vedvarende anstrengelse, en næsten for stor åndelig byrde. Mange aften i min lille stue, når søvn var ved at overvælde mig ved bogen, badede jeg hovedet med koldt vand eller sprang om i den lille ensomme have, til jeg igen var blevet overvågen og kunne tage fat på læsningen. Rektoren, der var en lært og begavet mand, der havde givet litteraturen fortrinlige gengivelser af oldtidens klassiske digtere, var med alt dette, som også i tiden har vist, slet ikke skikket til at opdrage unge mennesker. Undervisningen var ham vist nok en plage, og også blev den det ikke mindre under ham. De fleste af disciplene var bange for ham, jeg allermest. Ikke for hans strenghed, men for den måde, han spottede os på, og de øgenavne, han gav os hver blev en drift kvæg ført gennem gaden, mens han læste med os, og en enkelt disciple kunne blive opmærksom derpå, så faldt det let rektoren ind og befalede os alle at stå op og gå hen til vinduerne for at se, hvor brødre drage forbi. Svarets der under eksaminationen ikke flink og livligt nok. Der brød han stund om af, rejste sig fra katedret og kunne henvende sig til kakkelovnen. Det at blive gjort latterlig var med det skrækkeligste. Jeg var derfor ved timens begyndelse, når rektor trådte ind, tit aldeles larmet af angst. Og der blev mine svar det modsatte af det, de skulle, så manden havde ret, når han da sagde, at jeg ikke gav ham et fornuftigt ord. Jeg fortvivlede over mig selv, og en aften i en mørk forkudet stemning skrev jeg til overlærer Kvistgaard og bad om hans råd og bistand, i det jeg anså mig for at være et så lidt begavet menneske, at jeg umuligt kunne studere. Jeg var overtydet om, at man i København aldeles havde taget fejl af mig, og at de penge har anvendtes på mig blev rent som kastet bort. Og det troede jeg, at burde melde Kolin, spurgte dernæst Kvistgaard, hvad jeg i øvrigt skulle gribe til. Den fortræffelige hjertens gode mand skrev mig til et langt og kærligt brev, styrkede mig med milde ord og bad mig ikke tabe modet, sagde, at rektor mente mig det godt, at det var nu hans måde at være på, og at jeg i sandhed gjorde alt den fremgang, man kunne forlange. At jeg ikke måtte tvivle om mine evner, og han fortalte, at han selv, som 23-årig bondeknøs, altså i en ældre alder end jeg, havde begyndt at studere. Han vidste, hvorledes det måtte gå, og at den væsentlige fejl med mig lå i, at jeg skulle behandles og opdrages på en ganske anden måde end de andre disciple. Men det lå sig jeg nu ikke godt gøre i en skole. I midlertid gik det fremad og i enkelte ting fortræffeligt. I religion, bibelhistorie og dansk stil fik jeg altid udmærkelse. Ja, fra alle klasser, selv fra øverste, kom en og anden af disciplene hjem til mig for at få hjælp i dansk stil. Bare ikke alt for godt, at det kan mærkes, bad de. Og jeg blev igen af dem hjulpet i latinen. For min opførsel var det en stående karakter, jeg hver måned fik hos alle lærerne, udmærket godt. En gang træfte sig dog, at man gav mig et meget godt, og jeg blev så enderligt bedrøvet over denne forringelse, at jeg straks skrev til Karlin et tragikomisk brev, hvor jeg forsikrede, at jeg var aldeles uskyldig i at have fået meget godt. At rektoren i øvrigt havde en anden dom om mig, end han udtalte og udviste, ville vi senere se. Et enkelt glimt af velvilje lyste imellem frem hos ham, og jeg var så altid mellem de her disciplene, han om søndagen bød hjem til sig. Og der var han en ganske anden end på skolen. Han var fuld af spøj og morsomheder, fortalte pudsigheder, stillede tændsoldater op og legede med os og sine børn. På helligdagen måtte i øvrigt altid en af skolens klasser, fuldt af en lærer, gå til højmesse, og da jeg er vækst var stor og lang, lod rektoren mig fra første færd altid følge med øverste klasse. Alle disciplerne i denne brugte at lære deres historiske eller matematiske lektier, mens de sad i kirken. Ingen af dem hørte på den gamle præst. Eksemplet smittede, men da jeg fandt det mindst syndigt der at lære min religionslektie, så læste jeg den. Det var min kirkegang. Som lyspunkter i skolelivet var især det, at vi disciple havde adgang til det dramatiske selskabs generalprøver. Teatret havde før været staldbygning, lå i en baggård, og man kunne herfra høre køerne brøle på marken. Byens torv var malet som gadedekoration, ved alle stykker fik noget hjemligt. Scenen var der altid i slagelse, og det mordede folk at se deres egne og bekendtes huse. Lørdag aften styrede jeg så altså vanligvis til det allerede der halvt nedbrudte Antvorskov Slot, hvor om Frankenau i sin tid sang, for klostret står et herresæde der, i bakkens muld de gamle munke hvile. Med stor begærlighed fulgte jeg opgravningerne af de gamle kælderruiner, for mig et helt rigt Pompeji. I et lille havehus her boede et ungt ægtepar af fornem familie. Jeg tror, de havde giftet sig imod dennes vilje. De var vist nok færdige, men de syntes så lykkelige. Og i den lave stue med de hvidkalkede vægge var der udbredt en slags komfort, en skønhed. Der stod altid friske blomster på bordet, der lå smukt indbundne bøger. En harpe var husets instrument. Jeg havde tilfældigt gjort det unge ægtepars bekendtskab, og de tog altid så glade og venlige til mod mig. Der var en idyllisk dejlighed over dette lille hjem, der lå nedenfor for den ensomme fløj af slottet på bakken. Fra Andvorskov gik vandringen til Hellig Anders Kors. Et af de få trækors, der endnu fra katolicismens tid findes her i Danmark. Det står ikke langt fra slagelse til venstre nær ved Korsør Landevej. Savnet melder, at Hellig Anders var præst i slagelse og rejste til det hellige land. Den sidste dag, han var der, drog han det så længe ud med sin andagt ved graven, at skibet sejlede fra ham. Mismodigt gik han ved stranden. Der kom der en mand ridende på et æsel. Han bød slagelse præst sætte sig op hos sig, og denne gjorde det, faldt i søvn, og da han vågnede, hørte han slagelse klokker ringe. Han lå på hvilehøj, som højen nu kaldes, og til hans minde står korset der med den korsfæstede Jesus. År dag var han kommet hjem, før skibet, der sejlede fra ham, til en herrens engel havde båret ham hjem til Danmark. Savnet og stedet blev markeret. Her på højen sad jeg mange aften og så ud over eng og kornmark, ned til Korsør, hvor Bakkesen fødtes. Også han, som disciple i skole, havde vist tit siddet her og set ud over bæltet til Fyn. På Hellig Anders høj levede jeg ind i min fantasi, og senere, når jeg fra diligencen så højen med korset, tænkte jeg på det afsnit i mit livs eventyr, der knyttede sig til dette sted. Lykkeligst var jeg, når jeg en enkelt søndag i sommertiden kunne gøre en vandring til Sorø og her besøge digteren Ingemann, der var lektor ved akademiet og nylig gift med frøken Mandix. Han havde i København venligt modtaget mig. I Sorø blev modtagelsen om muligt endnu hjerteligere, i det hans interesse for mig var blevet større. Hans åndfulde, hjertens gode kone kom mig i møde, som var hun med en ældre, god søster. Der var så godt og velsignet at være hos dem, det hele hjem her synes mig så ægte digterisk. Huset lå i stille hyggelighed tæt ved sø og skov. Vinranker hang op om vinduerne. Stuerne var pyntet med malerier. Næsten alle Europas berømte og Danmarks kendte digtere hang i portræt i den lille havestue. Haven selv prangede med smukke blomster. Skovens og markens urter fik der også lov at gro, som de ville. Vi sejlede på søen. En ærelsharpe var bunden i masten mand fortalte så livlig, så levende gørne. Jeg fandt hos ham og hans kone en så elskelig naturlighed, og fik disse mennesker så kære. Vort venskab er vokset gennem årene. Mange sommertid har jeg siden i uger været der en velkommen gæst og følt, at der gives mennesker i vis omgivelse, man ligesom bliver bedre. Det bedre for dunster, og hele verden får en solglans, der egentlig udgår fra det hyggelige hjem. Mellem eleverne ved Sorø Ridderlige Akademi var to, der skrev vers. De vidste, at jeg gjorde det samme og sluttede sig til mig. Den ene var Petit, som senere i Tyskland har, tør jeg sige, med den bedste vilje, men ikke tro, gengivet et par af mine bøger. Og dernæst skrevet en forunderlig fantasibiografi af mig, hvor i blandt andet mine forældres hus synes beskrevet efter hytten i den grimme ælling. Min mor giver han madonneskikkelse, skikkelse og jeg løber med rosenrøde fødder i aftensolen og mere af den slags. Pieti var i øvrigt ikke uden talent, havde et varmt ædelt hjerte. Livet bragte ham tunge dage. Nu er han mellem de døde. Hans levende ånd i større klarhed og fred. Den anden soranske poet var Karl Bakker. En af de mest begavede, sunde digternaturer, der er træt op i min tid i dansk litteratur, men ubillig og hårdt bedømt. Hans digte er fuld af friskhed og originalitet. Hans fortælling, Min brors levnet, en genial skreven bog, som månedskrift for litteratur alt for hårdt og ensidigt bedømte. Jeg ved det bedre og tunge indtryk, denne anmeldelse gjorde på digteren. Begge de nævnte akademister var højst forskellige fra mig. Livet sprudlede dem gennem årene, begge kækker og med en fremtid. Jeg er derimod blød, ganske barn, uagtet jeg stod som den længste og mest opløbende af os alle tre. Det stille sorø med sin skovensomhed blev mig således et poesiens og venskabets hjem. En begivenhed, som satte hele vores lille by i bevægelse, var tre menneskers henrettelse nede ved Skældskør, en rig Gormans unge datter havde fået sin kæreste til at myrde hendes far, der var imod partiet. Som medhjælp stod tjenestekallen, der havde tænkt på at gifte sig med enken. Alle ville til denne henrettelse. Den dag var som en festdag. Rektoren gav øverste klasse fri, vi skulle tage derhen. Det kunne være godt for os at kende sligt, mente han. Hele natten kørte vi afsted på åbne vogne. Ved solopgang var vi uden for Skælskør. Det gjorde et rystende indtryk på mig, som jeg aldrig glemmer, at se de dømte komme kørende til stedet. Den unge, dødbleje pige hældende sit hoved op til den stærkt byggede kærestes bryst. Bag ved dem sad, gulbleje med det sorte hår i tjavser og med skælende blik, tjenestekallen, der nikkede til de enkelte bekendte, som tilråbte ham farvel. På retterstedet, hvor de stod ved deres ligkister, sang de med præsten en salme. Pigen stemme klang højt over de andres. Mine fødder kunne næppe bære mig. Disse minutter var mig mere rystende end dødsmomentet. Jeg så der en stakkel syg, hvis overtroiske forældre, for at han kunne helbredes for slag, lod ham drikke en skål af de henrettedes blod, og så løb de afsted med ham i vild flugt, til han sank til jorden. En versemager solgte der sin sørgelige arie. Ordene var lagt for brødrene i munden, og komisk lød det, at melodien var, jeg fremmed her til stedet kom. Den hele begivenhed virkede imidlertid så stærkt ind på min fantasi, at jeg i lang tid idelig forfulgtes af erindringen herom. Denne vokste ind i mine drømme, og efter mange nu hensvundne år, er det hele mig endnu levende, som var det sket i går. Begivenheder af den magt, eller i øvrigt nogen slags betydelig hændelse, fandt forresten ikke sted. Den ene dag gled hen som den anden, men jo mindre man oplever, jo mere stille ens form i det, ens liv glider hen, desto snarere falder man på at optegne og bevare det oplevede, holde dagbog, som det kaldes. Jeg fik mig på den tiden sådan, at hvilken endnu er i behold et par blade, i hvilket ganske afspejler sig i min hele forunderlige barnenatur dengang. Jeg vil give et par ordret nedskrevne fraser fra denne periode. Jeg var der i næste øverste klasse, og hele min lykke og tilværelse var beroende på at opnå ved den forestående hovedeksamen en opflyttelse i den øverste. Jeg nedskrev. Onsdag. Mismodigt greb jeg Bibelen, som lå foran mig. Jeg ville se, om den ej kunne være mig et orakel. Jeg slog op, pegede i blinde på et sted og læste. Din fordervelse er at af dig selv, o Israel, men i mig er din hjælp. Hoseas. Ja, fader, jeg er svag, men du ser jo mit indre og vil være min hjælp, så jeg kommer op i fjerde klasse. Stod mig godt i hebraisk. Torsdag. Kom til at rive benet af en æderkop. Stod mig godt i matematik. Gud, Gud, mit hjertes hele tak. Fredag. Gud, hjælp mig. Aften derude er så vinterlig klar. Eksamen er lykkelig endt, i morgen kommer dens udfald Måne I morgen beskuer du enten en bleg og fortvivlet Eller den lykkeligste Læst Schillers Kabale und Liebe Lørdag Gud Nu er min skæbne afgjort Men endnu skjult for mig mun der venter Gud, min Gud, forlad mig ikke Mit blod løber så skarpt gennem mine ører, Mine nerver bæver Åh Gud, almægtige Gud, hjælp mig jeg fortjener dig, men vær nådig, åh oh Gud, Gud. Senere. Jeg kom der. Det underlige glæden over, er mig ikke så voldsomt, som jeg troede. Kl. 11 skrev jeg til Guldbær og til min mor. På denne tid var det også, at jeg i min stille tank gjorde, hvor herre det løfte, at lod han mig komme op i 4. klasse, så ville jeg den første søndag derefter gå til Alders, og det gjorde jeg også. Man vil her at se det uklare hos mig i mit virkelig fremme sind. Hvad udviklingspunkt jeg stod på, og jeg var dengang allerede 20 år. Hvor langt er ikke alle andre unge mennesker i den alder over at skrive slige dagbøger? Rektoren var ked af at være i slagelse. Han søgte om den ledige rektorplads ved Helsingørs latinskole og fik den. Han fortalte mig dette, og til min overraskelse foreslog mig at følge med sig. Han ville, sagde han, læse privat med mig, og jeg kunne da om en halvandet år blive student, hvilket der ikke var udsigt til, blev jeg i slagelseskole. Jeg måtte nu straks tilføje, han flytte ind i hans hus. Han ville der modtage mig for de samme kostpenge, jeg gav andesteds, og alt dette skulle jeg skrive til Colin, og jeg holde hans tilladelse. Denne fik jeg og flyttede ind til rektorens. Jeg skulle forlade slagelse. Det var mig tungt at sige lev vel til kammeraterne og de enkelte familier, jeg havde lært at kende. Naturligvis fik jeg mig ved denne lejlighed en stambog, i hvilken blandt andre også min gamle lærer Snitger skrev, han der også havde været lærer her i skolen, da Ingemann og Paul Møller var dens disciple. Jeg fulgte rektoren til Helsingør. Rejsen derhen, og det første skue af sundet med sine mange skibe, kuldens bjerge, hele den skønne natur opfyldte mig i høj grad. Jeg udtalte mig derom i et brev til Rasmus Nyrup, og naturligvis, da jeg fandt, det var godt skrevet, fik flere ganske det samme brev til dem. Uheldigvis syntes Nyrup så godt om skrivelsen, at han lod den indrykke i Københavns skilleri, så at den der havde fået brevet eller rettere afskriften, troede, at det var deres, der stod trygt. Afvekslingerne, den nye omgivelse og virksomhed virkede oplivende ind på rektorens humør men kun en kort tid, og snart følte jeg mig forladt, kude og åndelig lidende. Og dog på samme tid havde rektoren skrevet om mig til Karlin, et vidnesbyrd, som jeg er i besiddelse af, hvor I udtales om mig og mine evner, en ganske anden dom end den, jeg og min omgivelse hørte af ham, eller kunne tænke sig af ham sige. Havde jeg troet sligt, det ville have styrket mig, gjort mig åndelig sund og virket velgørende på hele mit væsen. Daglig hørte jeg mig af ham frakendt. Næsten en hver åndelig evne blev tiltalt som en idiot, en aldeles dyrisk dum dreng. Og på samme tid skrev han i alvor om mig til min højeste forsatte kolin, der ved min stadige beretning om, hvor utilfreds rektoren var med mig, og mine ringe evner havde forlangt en erklæring. H.C. Andersen blev i enden af året 1822 sat i slagelse lærte skole og er mangel på de nødvendigste forkundskaber indsat uagtet sin temmelig fremrykkede alder i skolens næstnederste klasse. Begavet af naturen med en livlig indbildningskraft og varm følelse, opfattede og tilegnede han sig med større eller mindre held de forskellige undervisningsfag, alt som de tiltalede hende. Men fremrykket i det hele dog således, at man med føje kunne tilstede, at han efterhånden rykkede op fra de lavere klasser til den øverste, i hvilken han for øjeblikket befinder sig, kun med den forskel, at han med undertegnede ombyttede slagelse med Helsingør. Fremmed har hidtil holdt ham ved lige på de studerendes bane. Og jeg kan ikke fordølge, at han er denne fuldkommen værdig. Hans anlæg er særdeles gode, ja med hensyn på enkelt åndsretning end og udmærket. Hans flid uafbrudt og hans opførsel grundet på en elskelig godmodighed er den art, at den kan tjene til mønster for en skoles disciple. Hertil kommer, at han ved uafbrudt at vise den rosværdige anstrengelse, som han nu lægger for dagen, vil i oktober 1828 kunne afsendes til Akademiet. Eftersom altså de træne egenskaber, som en skolemand så gerne ønsker, men sjældent finder, forenet hos en elev, umiskendelig antræffes hos H.C. Andersen, nemlig anlæg, flid og fortrinlig opførsel, kan jeg ikke andet end anbefale ham, som ser deles værdig til enhver understøttelse, der måtte kunne tilflyde ham, for at sætte ham i stand til at fortsætte sin begyndte bane, fra hvilken end også altså hans fremrykkede alder ikke vel tillader ham at træde tilbage ikke blot hans redelige sindelag, men også hans tro vedholdenhed og umiskendelige talent er borgen for at det som anvendes til hans vel vil ingen lunde være tabt. Helsingør den 18. juli 1826. S. Meisling, doktor i filosofien og rektor for Helsingørs lærdeskole. Om dette vidnesbyrd, der ånder så meget en godhed mod mig, at det bør kendes, havde jeg som sagt ikke anelse. Jeg var aldeles forkud, havde ikke tro eller tillid til mig selv. Fra Kolin fik jeg nogle kærlige linjer. Tab ikke modet, kære Andersen, fat dem, vær rolig og besindig, så skal de se, det går nok. Rektoren mener dem det godt. Hans måde at gå frem på er måske noget forskelligt fra andres, men derfor fører den lige fuldt til målet. Måske mere end anden gang til nu har jeg kun lidt tid. Gud styrke dem, deres kolin. Den smukke natur rundt om gjorde vel et levende indtryk på mig, men jeg tog kun godt til den. Jeg kom så godt som aldrig ud. Så snart skoletiden var forbi, blev sædvanligvis gårdens port lukket, og jeg måtte blive i den lommer skolestue. Der var god varme endnu, sagde man. Der kunne jeg lære mine lektier. Siden legede jeg med rektorens børn, eller sad på mit lille kammer. En lang tid var skolens bibliotek min stue og mit soveværelse. Her åndede jeg mellem de gamle folianter og skoleprogrammer. Ingen kom til mig. Kammeraterne troede det ikke. De ønskede ikke at træffe på rektoren. Mit liv i de dage dykker endnu i rendringen frem i fæle drømme. Jeg sidder der igen febril på skolebænken, kan ikke svare, tør det ikke, og vrede øjne stirrer på mig, Spot og latter lyder rundt om. Det var tunge, bitre tider. Fem fjerring år var jeg i rektorens hus i Helsingør. Nær havde jeg bukket under for en behandling, som altid blev mere hård, alt for hård. Min bøn til Gud hver aften var at tage denne kalk fra mig, eller at jeg ikke måtte opleve næste dag. I skolen var det rektoren en morskab at spotte mig, latterliggøre min person og tale om min mangel på ånds og når skoletiden var endt, var jeg der i huset. Charles Dickens har givet os skildringer af stakkels drenges nød. Havde han kendt de tider, jeg gennemlevede, hvad jeg følte og led, han ville ikke have fundet det mindre tungt eller humoristisk til at fortælle. Der er visse ting i ens liv, der griber således ind i andres, at man ikke har ret over det som sit eget. Jeg har herfor intet herfra at meddele, ligesom jeg selv hin tid aldrig udtalte mig derom, aldrig beklagede mig over nogen i min omgivelse, men kun over mig selv, der, som jeg fuldt og fast troede, var kommet på en aldeles fejl vej, i det jeg der synes kun til spot og ynk. Mine breve til Kolin dengang viser en så mørk fortvivlet stemning, at de dybt rørte ham. Dette ved jeg fra ham selv, men har var intet at gøre, han antog og måtte antage, at det egentlige tryk lå i mit sind, i en nervøs overanstrengelse, og ikke kom udenfra, som dog tilfældet var. Mit sind var just elastisk, modtagelig for hvert solskin, men dette kendte jeg kun i de få dage, i hvilket det en gang om året i ferietiden tillodes mig at rejse til København. Der lå noget så ejendommeligt i modsætningen. Noget næsten Eventyrligt at flyttes fra skolehjemmet til det familieliv i København, der åbnede mig. Det hjem her, hvor alt var i højeste grad modsætningens pol. Det var hos Admiral Wolf, hvis hustru havde fattet moderlig godhed for mig, og hvis børn hjerteligt og fortroligt kom mig i møde. Denne familie var den første af alle, der optog mig, som var jeg deres egen. Jeg havde her et lykkeligt hjem. Det var i et af de kongelige palæer på Amalienborg, Søkadet-akademiet, der var, og for hvilket Wolf blev chef. Jeg fik mit værelse ud til pladsen, og jeg husker, at den første aften her, i det jeg stod ved vinduet og så ned, kom Aladdins ord mig i tanke, hvor han fra sit rige slot ser ud på pladsen og siger, dernede gik jeg som fattig dreng. Jeg følte, at Gud, nåde og Kærlig havde ført mig. Hele min sjæl var fuld af taknemmelighed. I al den tid, jeg var i slagelse, havde jeg næppe skrevet mere end tre-fire digte. To af disse, sjælen og til min moder, findes aftrykte i samlede digte og hører til de ældste, jeg har. I Helsingør blev kun to digte skrevet i min skoletid, Nytårsnat og Det døende barn. Dette, der først af alle mine digte vandt opmærksomhed og blev erkendt og tidligst udbredt og oversat. Jeg bragte det med til København, og her læste jeg det op for mine bekendte. Nogen hørte på det for digtets skyld, andre for at more sig over mig og min fynske udtale. Jeg fik hos mange ros, og hos de fleste et foredrag over beskedenhed og mindelsen om ikke at få for store tanker om mig selv. Jeg er en af mine velmenende beskytterinder, sagde mig, og gentog det senere i en skrivelse for Guds skyld. Bil dem dog ikke en af de digter, fordi de kan skrive nogle vers. Det kan blive en fiks idé hos dem. Hvad ville de sige, om jeg gik og troede, at jeg skulle være kejser inde i Brasilien? Var det ikke galskab? Og det er også deres tro, at de digter. Men det var slet ikke min tro. Den ville i midlertid have været mig en livsfunke, en trøst havde jeg ejet den. Mine kejtede manerer var i øvrigt det, jeg mest under opholdet i København måtte høre for. Dernæst, at jeg lige straks sagde alt, hvad jeg tænkte. Dog, dagen i København var mine livsens dage. Her så og samledes jeg med ham. Den af alle, jeg dengang i tankerne bøjede mig dybest for, og i alt så op til. Det var digteren Adam Øenslæger. Hans ros lød fra alle munde rundt om, at han var mig mere end alle andre mennesker. Stor var min lyksærlighed, da en aften i den store oplyste salon, hvor jeg dybt følte, at min kjole var den færdigste, og jeg i fornemmelse heraf havde trukket mig hen imellem de lange nedhængende gardiner, han kom hen til mig og rakte mig i hånden. Jeg kunne have sunket på mine knæ for ham. Vi sås ofte i Wolfs hus. Her kom Weiser også, som venligt talte til mig, og jeg hørte ham fantasere på Fort Piano. Brøndsted, der var hjemkommet til Danmark, bragte liv sin veltalenhed. Wolf selv læste højt sin oversættelse af Byron. Den fine, dannede verdensmand Adler, Christian den 8.s ven, sluttede kredsen, hvor øens unge datter Charlotte overraskede mig ved sin livsglæde og sit friske, overgivende lune. Det var dejlige dage og aftener, alle i København. Fra et sådan hjem kom jeg efter feriedagene til rektorens hus. Selv under mildere forhold der, det ville dog have været en stor overgang. Nu var det som til en åndelig pinebænk. En dag kom rektoren ind til mig. Han havde i København hørt tale om, jeg tror hos øenslæger, at jeg havde oplæst et digt, jeg havde skrevet, nemlig Det døende barn. Jeg så på mandens ansigt, hvad der forestod. Han festede gennemtrængende sit blik på mig for langt at se digtet i det han tilføjede, at fandt han en gnist af poesi, deri i ville han tilgive mig. Skelvende bragte jeg ham digtet. Han læste det, lå, erklærede det for føleri og vås, og udtalte nu i hårde ord hele sin brede. Havde han gjort det i den tro, at jeg gik og spildte min tid med at skrive vers, eller jeg var en karakter, der måtte behandles hårdt, hvilket hans vidensbørd om mig benægter, der havde meningen dog været god. Men her var det vist nok kun hans lune, hans stemning, jeg led under. Dag for dag blev min stilling ulykkeligere. Jeg var i en så åndelig lidelse, at jeg måtte gå til grunde, skete der ikke snart en forandring med mig. Det var ikke blot i skoletimerne, nej, på mit kammer, i familiestuen, at jeg følte mig som en jaget, vild fugl. Det var den mørkeste, den bitterste tid i hele mit liv. Det så og jeg kendte mine andre lærere en af disse nuværende pastor Verlin, der da læste hebraisk med os, rejste til København og gik til Karlin, hvem han fortalte, hvorledes jeg havde det i rektorens hus og i skolen. Og tog Karlin den bestemmelse, at jeg skulle straks til København og læse privat. Efterretningen herom forbedrede højel i rektoren. I afskeden, da jeg takkede ham for at godt, jeg havde modtaget af ham, var hans sidste ord til mig, at jeg aldrig ville blive student. af de vers, jeg skrev, om de end blev trygte, ville som makulatur ligge og rødne på bogkræmmerens loft, og jeg selv ville ende på galehuset. Rystet til det inderste forlod jeg ham. Flere år efter, da mine skrifter blev læste, da improvisatoren var udkommet, mødte jeg ham i København. Han rakte mig forsonende hånden, sagde deltagende og venligt, at han havde taget fejl af mig, behandlet mig galt. Men nu havde jeg lykkelig fast fod og kunne lade ham sejle sin egen søg. Det var forsoningens milde ord. De tunge, mørke, tilbagelagte dage havde også bragt velsignelse ind i mit liv. September 1828 blev jeg student. Øenslæger var just det år, dekanus og rakte mig venlig hånden til velkomst som akademisk borger. Det opfyldte og bevægede mig som en stor, betydningsfuld handling. Jeg var allerede 23 år. Men meget barn endnu, og det i hele mit væsen og min tale. En lille historie fra de dage vil måske give et begreb herom. Kort før eksamensdagen så jeg ved middagsbordet hos H.C. Ørsted en ung mand, der var for lejen og stille. Jeg havde ikke set ham før, troede, at han var kommet lige ind fra landet. Jeg spurgte ham usgenert, skal de med til eksamen i år? Jo, sagde han med et lille smil, jeg skal derop. op. Ja, jeg skal også, sagde jeg, og talte nu rask en hel del om denne meget store begivenhed. Talte som til en kammerat. Og så var det professoren, der skulle eksaminere mig i matematik, den dygtige, fortræffelige von Schmitten, der i sit ydre som bekendt var Napoleon så lig, at folk i Paris skulle have taget fejl af de to. Da vi ved eksamensbordet mødtes, var vi begge meget forlegne. Han var så hjertens god, som han var rigtig åndelig begavet så gerne ville han give mig mod, og vidste nu ikke selv ret, hvorledes han skulle gøre det. Han bøjede sig helt over mod mig og viskede, hvad bliver nu det første poetiske arbejde, de giver os, når de har taget eksamen? Jeg så forundret på ham og svarede ængstelig, det ved jeg ikke, men vil de ikke spørge mig i matematik, men ikke for svært? De kan vel noget, sagde han igen lige så sagte. Ja, matematik kan jeg ganske godt. I Helsingør skole måtte jeg tit gå selv tillæggende igennem for de andre og fik udmærket godt, men, men nu er jeg bange. Så led samtalede professor og rus, og da jeg under eksaminationen i ivrighed rev alle hans pæne i tu, sagde han intet dertil, men lagde en af dem stille til side for at kunne skrive karakter. Da Artium var taget, fløj som en bisværm de brogede fantasier og indfald, jeg på min vandring fra manduktøren ligesom havde været forfulgt af ud i verden i mit første skrift, fodrejse fra Holmens kanal til Østpynten af Amar. En humoristisk underlig bog, en slags fantastisk arabesk, der dog ganske antyder min hele personlighed og mit standpunkt dengang, der viste sig især i lyst til at lege med alt, spottige tårer over mine egne følelser. Broget vekslende, et helt tapet var denne digteriske improvisation. Men ingen boghandler havde mod til at forlægge dette ungdomsarbejde. Jeg vågede det der selv, og få dage efter, at bogen var udkommet, afkøbte boghandler til mig forlagsret til et andet oplag, ja senere end og til et tredje. Oppe i Farlund kom i eftertryk en dansk udgave, noget der kun er sket med øens betydeligste arbejder. En tysk oversættelse er i de sidste år udkommet i Hamburg. Hele København læste min bog. Jeg hørte kun henrykkelse over den. Vel fik jeg en streng retssættelse af en fornem velønder, men den faldt i det komiske. Manden fandt, at der i fodrejsen satiriseredes over det kongelige teater. Dette fandt han ikke blot upassende, men utaknemmeligt. Upassende, fordi det var et kongeligt teater, og der sagde han kongens hus utaknemmeligt, fordi jeg der havde fri adgang. Denne i sig selv komiske dadel er en ellers fornuftig mand, overdøvedes af jubel og lovtaler, dem som sagt, jeg kun hørte. Jeg var på bølge, jeg var student, jeg var digter, mit højeste ønske opfyldt. Heiberg anmeldte bogen venligt og smukt i månedskrift for litteratur. I hans flyvende post var tidligere brudstykker optagende, der som man ser i Paul Møllers skrifter i et brev til Sibbern blev læst, jeg slidt op af læsere op i Norge, hvilket forarvede Paul Møller, der udtaler sig uden skånsel over bogen. Men det vidste jeg dengang intet om. Det faldt mig ikke ind, at der var nogen, som ikke var glad over fodrejse til Amager. Omtrent 200 unge mennesker blev det år studenter. Mellem disse fandtes flere, som skrev vers. Jeg havde lavet disse trykke. Det blev som en spas sagt, at i det år gjorde os til studenter fire store og tolv små poeter. Og virkelig, ved ikke at tage det alt for nøje, kunne man få dette antal ud. Til de fire store regnedes Arnesen, hvis første hvor det ville intrigen ved Morskabsteatret blive hans russår opført ved det kongelige teater, F.J. Hansen, som netop på den tid udgav læsning for den fine verden, Hollard Nielsen, og endelig som fjerde poet, H.C. Andersen. Mellem de tolv små var i en, som senere ubetinget er blevet en af de store i dansk litteratur. Det er Adam Homo's digter, Paludan Møller. Af ham var dengang endnu intet trygt eller kendt. Kun mellem kammerater var de i omtale, at han skrev vers. En dag fik jeg et brev fra ham. Han foreslog mig, om vi to ikke skulle til sammen udgive et ugeblad. De vil måske forundre dem over, at dette kommer fra min hånd, skriver han, fra hvilken de endnu intet produkt har set, som kunne lade dem formodet dygtighed til sligt et foretagendes udførelse. Dog tror jeg, at jeg med et vist slags selvbevidsthed tør forsikre, at jeg ikke aldeles er musernes stebarn, hvorpå jeg mener at have et bevis i den samling af digte, jeg for min egen fornøjelses skyld har udarbejdet og som befinder sig hjemme i min skuffe. Og nu fulgte planen og betingelserne. At det ikke måtte være oversættelser eller udskriven af andre blade. Det hele skulle være originalt osv. Et lille digt Smilet fulgte som prøve med til mig, men jeg havde ikke lyst til at binde mig til et blad, og der blev altså ikke noget af det hele. Karl Bakker og jeg havde før fodrejsen udkom aftalt med hinanden, at vi begge i et bind ville udgive til sammen vores digte. Men da min bog vagte opmærksomhed og fandt så mange læsere, erklærede Bakker med bestemthed og selvfølelse, at nu kunne ikke vores digte følges ad. Det ville være for ham, som om hans skulle bæres frem ved mine. Planen blev altså opgivet, men ikke vort venskabelige forhold. Derimod kom jeg ikke i sådan til Paludon Møller, der senere brød sin egen strålende bane. Hos mine medstudenter, kammeraterne, havde jeg stor erkendelse, og jeg gik i ungdommelig digterberuselse, lå og søgte vrangbilledet i alt. I min lystighed skrev jeg de dage på rimede vers, mit første dramatiske arbejde, den heroiske Vodewille, kærlighed på Nikolaj Tårn eller hvad siger parteret, som havde, hvad månedskrift for litteratur også bemærkede, den væsentlige fejl, at den satiriserede, hvad vi allerede var kommet ud over, nemlig skæbne tragedierne. Dog da stykket kom på scenen, blev det af mine medstuderende modtaget med jubel. De udbragte et leve forfatteren. Jeg tænkte og så ikke videre frem. Jeg var overvældet af glæde. Læser mig en betydning deri, den det slet ikke havde. Jeg kunne ikke rumme min lykke. Jeg styrte ud fra teatret, ud på gaden, ind i Collins hus, hvor alene hans hustru var hjemme. Næsten afmægtigt sank jeg om på en stol og hulkede krampagtig i gråd. Den deltagende kone vidste slet ikke, hvad det betød, og begyndte derfor at trøste mig med, tag dem det ikke så nær. Man har også pebet af øens læger og mange store digtere. Jamen, man har slet ikke pebet, udbrød jeg hulkende. Man har klappet og råbt længe leve. Åh, oh, hvor var jeg da et lyksærligt menneske. Troede så godt om alle. Havde digtermod, sind. Alle huse begyndte at åbnes for mig. Jeg fløj fra kreds til kreds i lyksærlig selvtilfredshed. Men under alle disse ydre og indre stærke bevægelser var jeg meget flittig ved mine studeringer og læste uden hjælp af manduktør alt til den da såkaldte anden eksamen, Philologikum og Philosophikum, hvilken jeg tog med bedste karakter. En ganske egen scene ved eksamensbordet hos H.C. Ørsted. Jeg havde godt besvaret alle hans spørgsmål. Han glædede sig derover, og i det var færdig stansede han med ved bortgangen og sagde, jeg må dog endnu gøre det med et lille spørgsmål. Hele hans ansigt var strålende mildt. Sig mig, hvad de ved om elektromagnetismen. Det ord kender jeg slet ikke, svarede jeg. Husk dem om, de har. Forud besvaret er alt altså fortræffeligt, og de må vide noget om elektromagnetismen. Derom står der ikke noget i deres kemi, sagde jeg med bestemthed. Det er sandt, svarede han, men jeg har talt om den på mine forelæsninger. Dem har jeg været på alle sammen, undtagen en eneste. Så må de just den time have talt dig om, for jeg ved ikke det allermindste om det, jeg kender ikke engang navnet. Ørsted smilede ved denne usædvanlige tilståelse, nikkede og sagde, det var skade, at de ikke vidste det, for ellers havde jeg givet dem præg. Nu får de lavt, for de har svaret meget godt. Da jeg siden kom hjem til Ørsted, bad jeg ham fortælle mig lidt om elektromagnetismen. Nu hørte jeg første gang om den, og i hvad forhold han stod til den. Ti år efter, da den elektromagnetiske tråd første gang fremvistes hos os i den polytekniske læreranstalt, var jeg den, der efter en skriftlig opfordring fra Ørsted selv anmeldte under mærket Y, jeg tror i Københavnsposten, den elektromagnetiske telegraf. Da i den polytekniske læreranstalt gik fra baghuset til forhuset, og jeg gjorde københavnerne opmærksomme på at se og kende den opfindelse, videnskaben skylder en dansk. Eksamen var nu vel overstået. Jeg havde bedste karakter. Mod julen udkom en første samling digte, der vandt, så vidt jeg hørte og forstod, stort bifald hos publikum og kritikken. Jeg hørte helst og kun den rosende, klingende bjæle. Jeg var uendelig ung, uendelig glad. Livet lå solbestrålet for mig. Mellem mine unge venner i København var dengang Orla Lehmann. Hans brydende liv og veltalenhed drog mig til ham. Jeg følte mig der er tiltalt i høj grad, og i det han til lige viste så meget gemyt, så stærk en inderlighed, var jeg så gerne hos ham. Hans far var en holstener. Det tyske sprog taltes og læstes meget der i huset. Heine var nylig fremtrådt. Hans digte henreg var løftet det unge sind. Jeg kom endda ud til Lehmann, der med sin familie lå i Valby. Han jublede mig i møde et vers af Hegne. Talatar, talatar, du eviges mere. Og nu læste vi Hegne sammen. Eftermiddagen og aftenen gik. Det blev siltig ud på natten. Jeg måtte blive der til næste morgen, men jeg havde der lært at kende en digter der sang ud af min sjæl og greb i den de stærkest der vibrerende strenge. Han fortrængte Hoffmann, der, som man ser i fodrejsen, betydeligt i hin periode indvirkede på mig. Der bliver i mit ungdomsliv således kun tre forfattere, der ligesom åndelig er gået mig over i blodet. Forfattere, som jeg for en tid ganske har levet i, og det er Walter Scott, Hoffmann og Heine. Dag for dag sank jeg hen i en sygelig stemning, følte hang til at søge det sørgelige i livet, dvæle ved skyggesiderne. Jeg blev pjerlig og gemte mere på dadel end på ros. Spiren hertil lå i min skolegang i en sildig alder. Den idelige tvingen fremad, den indre og ydre trang, der drev mig til at producere og give offentligheden arbejder, som endnu ikke var modne dertil det drivhusmæssige i min undervisning, det forserende, hvorved jeg var gået fra klasse til klasse og bragt til at blive student, havde lavet mig i flere retninger tilbage i et og andet, og mest viste sig i grammatik, det vil sige at skrive konsekvent den tids antagende ortografi. I fodrejsen fandt det således enkelte, ikke tryk, men skrivefejl, sådan at der stræd imod den almindelige måde at skrive ordene på. Jeg kunne have undgået en hver ubehagelighed, havde jeg betalt en eller anden student for at læse korrektur for mig, noget jeg ikke forstod mig på. Men det gjorde jeg ikke. Og hvad en studiosus artium kunne have gjort bedre end jeg, det blev man nu stående ved, opholdt sig over, udpeget og spottet. Derimod det bedre, det digteriske, gled man let henover. Jeg ved mennesker, der gennemlæste mine digte blot for at finde sprogfejl, eller hvor ofte jeg brugte et og samme udtryk, f.eks. smukt. Derved bliver det ikke smukt, sagde man. En nuværende jysk præst, der da var kandidat og leverede vurdevillere og kritikker, undså sig ikke ved i en familiekreds, hvor jeg var til stede, således at gennemgå enkelt af mine digte, af en lille pige på seks år, der med forbavselse hørte på, hvorledes alt var ham galt, hvert ord i min dækning forkasteligt, da han lagde bogen, og der ved kort ophold, tog den, i det hun i sin uskyldighed pegede på et blad og viste ordet, og... Der står et lille ord endnu, sagde hun, det har du ikke skændt på. Han følte det slående i barnets tale, blev rød og kyssede den lille. Jeg var for blød for utilgiveligt gå imod. En hver vidste det, og enkelte blev derfor næsten grusomme. Afhængighedsforhold, taknemmelighedsbånd blev ofte tankeløst eller ubevidst strammet hårdt. Alle lærte de på mig, næsten alle sagde, at jeg blev fordærvet af ros, og derfor ville de sige mig i sandhed. Således hørte jeg ideligt kun mine fejl, de virkelige og de mulige svagheder. Ved enkelte lejligheder blussede vel min følelse op, og når da mange i åndens rige lavt i sin rige stue udtalte en tom, aldeles forkugende dom over mig, der glemte jeg at være besindig og udbrød i tårer og hæftighed, at jeg ville blive en digter. Det skulle stå nævnt og hædret. Sådanne ord af mig greb man og lod flyve om som en ond sæd, der straks blev til fulde blomster, forfængelighedens, tåbelighedens onde urter. Herom vidste man fra hus til hus. Han er det mest forfængelige af alle mennesker, hed overalt. Dog tilføjede man et inderligt godt barn. Og på denne tid var jeg ofte i min ensomhed nær ved at sejne og gå til grunde i mistillid til mig selv og mine evner. Jeg gemte hver dagel og havde som i skolens mørkeste dage en følelse af, at mit hele talent var en selvskuffelse. Jeg var ved at tro det, men at andre hårdt og tærende udtalte det til mig, kunne jeg ikke altid tåle. Og sagde jeg da et stolt uovervejet ord der blev dette til svøber, hvormed man slog mig. Og når også de slår, hvem man kalder sine kæreste, der bliver svøberne til skorpioner. Colleen mente, at de ville være mig godt, om jeg gjorde en lille rejse. Om jeg selv kun for nogle få uger fik lejlighed til at tumle mig mellem fremmede, rives løs fra mit sædvanlige og modtage nye indtryk. En lille pengesum havde jeg ved flid og sparsomhed lagt hen. Ved den ville jeg på et par uger kunne gøre en tur til Nordtyskland. Det var i foråret 1831, jeg første gang rejste fra Danmark. Jeg så Lübeck og Hamburg. Alt overraskede og opfyldte mig. Her var endnu ingen jernbaner. Den brede, dybe, sandede vej gik over Lyneborg Hede, der så ud, som jeg havde læst om den i Baggesens beundrede labyrint. Jeg kom til Braunschweig. Jeg så første gang bjerge. Det var Harzen, og dertil til fods gik jeg fra gosler over Brokken ind til Halle. Verden udvidede sig forunderligt for mig. Mit humør kom igen som trækfugle, men sorgen er en sporvesværm. Den bliver tilbage og bygger i trækfuglenes rede. Oppe på Brokken havde jeg i bogen, hvor i de mange rejsende skrev deres navne, stemninger og tilstande, også skrevet mine i det lille vers. Højt over skyen står jeg her. Dog hjertet må bekende, jeg var dog himlen mere nær, dengang jeg var hos hende. Året efter meldte mig en ven, der havde besøgt brokken, at han havde fundet mit vers, og under det stod skrevet af en landsmand, Lille Andersen, gem dine vers til Elmkvists læsefrugter, og plag os ikke med dem uden for landet, hvor de aldrig kommer, uden du selv rejser ud og skriver dem op. I Dresden gjorde jeg Tiks bekendtskab. Ingemann havde givet mig et brev med til ham. Jeg hørte ham en aften læse Shakespeare's Henrik den 4. Ved min afrejse skrev han nogle ord i mit album, ønskede mig et digterlykke, trykkede mig i sine arme og kyssede mig. Det gjorde det dybeste indtryk på mig. Hans milde, store, blå øjne festede sig på mig. Jeg har aldrig glemt det siden. Grædende gik jeg bort og bad til Gud på det inderligste om kraft til at vandre den vej, som min sjæl og tanke stundede efter, kraft til at udtale, hvad jeg følte i mit bryst, og at når jeg er der så tik, jeg da måtte kendes og skattes af ham. Først flere år efter, da mine senere skrifter blev oversat og godt optaget i Tyskland, gensås vi. Jeg følte hans trofaste håndtryk, han som uden for mit fødeland gav mig blandt fremmede, synes jeg, indvielseskysset. I Berlin skulle et brev fra H.C. Ørsted skaffe mig Camisos bekendtskab. Den alvorlige høje mand med de lange lokker ned over skuldrene og de ærlige øjne åbnede selv døren, da jeg ringede på. Læste brevet, og jeg ved ikke, hvorledes vi forstod straks så godt hinanden. Jeg følte tillid til ham, udtalte mig, som jeg var, om og men også på et dårligt tysk. Camiso læste dansk. Jeg forærede ham mine digte, og han blev den første, der oversatte mig, den første, der indførte mig i Tyskland. Im Morgenblatt für gebildete Stände urteilt Hans-Heidengang Solides mai Mit Witz, Laune, Humor und volkstümlicher Naivität begabt, hat Andersen auch tieferen Nachhall erweckende Töne in seine Gewalt. Ihr versteht besonders mit Behaglichkeit, aus wenigen leicht hingeworfenen treffenden Zügen kleine Bilder und Landschaften ins Leben zu rufen die aber oft zu örtlich eigentümlich sind, um den anzusprechen, der in der Heimat des Dichters nicht selbst heimisch ist. Vielleicht ist, was von ihm übersetzt werden konnte oder übersetzt worden ist, am wenigsten geeignet, ein Bild von ihm zu geben. als sie in Hans glæde over mine senere skrifter ses i gesamt afskabe af hans værker i de der aftrykte breve til mig. Den lille rejse i Tyskland var en stor indflydelse på mig, erkendte mine københavnske venner. Rejseindtrykkene blev straks nedskrevne, og jeg udgav dem under titel af Skyggebilleder af en rejse til Harzen og det saksiske Schweiz, der senere er udkommet i forskellige oversættelser på tysk, ligesom også på engelsk. Herhjemme blev det almindeligt sagt – at man i denne bog sporede fremgang og udvikling hos mig, men at sligt erkendtes, følte jeg ikke i den måde, man var og blev imod mig. Altid samme smålige lyst til at udpille mine fejl og svagheder, kun dvæle ved disse, samme idelige opdragen, den jeg var svær nok til at tåle, og det er aldeles uvedkommende. En dag kort efter, at mine skyggebilleder var udkommende, fandt jeg en af mine opdrager med et eksemplar i hånden. Han havde fundet nederst, hvor et ark endte, stå med små bogstaver, hun, og øverst på det følgende ark, den. Det skulle være substantivet, hunden. Men dette ord var ved afbrydelsen i de forskellige ark blevet overset, og manden spurgte strengt, hvad står der? Skriver de hunden med et lille bogstav? Jeg var i lune og ærrede mig også over, at han kunne tro, det var en uvidenhedsfejl. Svarede derfor spøgende, det er en lille hund. Derfor har jeg kun givet ham et lille hå. Men min spøg kaldtes overmod forfængelighed, aldrig at ville høre fornuftige folk. Det var små plager, vil man måske sige, men det er dråberne, der huler stenen. Jeg omtaler det for at protestere mod den idelige og tankeløse forfængelighedsbeskyldning, som, da ingen anden fejl i mit private liv kunne udpeges, blev båret om, og i mange, mange åringer som en gammel mønt stundom endnu kastedes på mit skuebord. Gerne læste jeg op for en vær, hvor jeg kom. Læste, hvad jeg senest havde skrevet. Til jeg levede og var glad deri. Jeg havde ikke erfaring nok til at vide, hvor sjældent en forfatter bør gøre det, i det mindste her til lands. En hver herre eller dame, der kan klimpe på klaver eller synge nogle sange, tør nok i hver kreds, de kommer og fører deres noder med og sætter til klaveret. Derover gør sjældent bemærkninger. En forfatter kan også læse andres digterværker højt. Kun ikke sine egne, der er det forfængelighed. Det har man udtalt om øenslæger, der gerne og smukt læste sine arbejder højt i de forskellige kredse, hvor han kom. Hvilke bemærkninger har jeg ikke i den anledning hørt af folk, som derved troede at gøre sig interessante eller digteren overlegen? Kunne man tillade sig det med en øenslæger og tillade sig det i en grad, man gjorde det, hvorvidt tog man da ikke gå med kun en Andersen? Enkelte gange løftede lunet mig over det bedre i omgivelsen. Jeg så denne svagheder, og også mine egne. I et sådan et øjeblik fremsprang det lille digt, Pjat, Pjat, der blev opfattet som en pamflet og jeg derfor en mængde blade og aviser overstænket med godt folks vers og prosa. Ja, en nådig frue i hvis hus jeg kom, kaldte mig for sig og spurgte strengt inquisitorisk, om jeg kom i huse, hvor dette digt kunne passe. Det kunne det ikke på hendes kreds, men at mennesker nu let, fordi jeg var gæst der, kunne falde på, også at nævne det sted, som det jeg sigtede til. Og nu fik jeg en ordentlig straffeprækken. I teatrets forsal trådte en aften en velklædt mig ubekendt dame lige hen imod mig, og med et udtryk af forbedrelse så hun mig ind i ansigtet og sagde, Pjat! Jeg tog hatten af. Høflighed er også et svar. Det er et ordsprog, når vognen heller skyder alle efter, og jeg prøvede det dengang. Overalt talte man kun om mine fejl. Det er menneskeligt, at man under et alt for hårdt tryk ømmer sig, og det gjorde jeg, og efter min natur udtalte det for, hvad man kalder venner, og for disse bragtes det om i den store stad, der tit kan være så lille. Selv velklædte folk træffede jeg på, der i forbigående med grinende ansigter gjorde en forhåndende bemærkning til mig. Der er hos os danske et stort element til at spotte. Ellers møkker og sagt, vi har sands for det komiske, og derfor ejer vi så mange løsbilledægtere. Den almindelige mening var, at jeg havde kulmineret. Skulle jeg derfor komme til at rejse, der måtte det ske nu. Jeg følte, hvad siden er blevet bekendt, at rejselivet har været mig den bedste dannelsens skole. For at jeg imidlertid kunne blive taget i betragtning, blev der sagt mig, at jeg måtte se til at skaffe anbefalinger fra vores betydeligste digtere og kyndige mænd. Skaffe en slags attest på, at jeg var digter. Til dette år just jeg følte ret betydningen, var der så mange udmærkede unge mennesker, som søgte rejsestipendium. Det ville være vanskeligt, at jeg mellem disse kunne komme i betragtning, havde jeg ikke særdeles anbefaling. Jeg forskaffede disse attester, og jeg tør tro, at jeg er den eneste af alle tidligere og måske senere danske poeter, der her i hjemmet måtte give andres skriftlige vidnesbyrd, at jeg virkelig var digter. H.P. Holst, Paludan Møller, Tisted, Christian Mollbæk, alle har de afholdt, så vidt jeg ved, rejseunderstøttelse uden et sådan vidensbyrd, og som disse heller ikke trængte til. For mig kom i midlertid det ejendommelige, at de mænd, som anbefalede mig, hver fremhævede særlige egenskaber hos mig, således øens læger mit lyriske talent, Ingemann min opfattelse af folkelivet, og Heiberg erklærede, at han i mine forskellige frembringelser troede at se et lune, som var nær beslægtet med vor berømte vessel. H.C. Ørsted gjorde opmærksom på, af hvor forskellige meningen end var i publikum og mine arbejder, alle dog mødtes i det punkt, at jeg virkelig var en digter. Tile udtalte sig varmt og begejstret for den genius hos mig, han så kæmpe med livets trang og elendighed. Ønskede mine ydre forhold besejret, ikke alene for digteren, men for digtekunsten i Danmark. De givende vidnesbyrd havde god virkning. Jeg fik rejsestipendium. Hertz et større, jeg et mindre. Vær nu glad, sagde vennerne. Føl deres mageløse lykke. Nyd øjeblikket, til det bliver rimeligvis den eneste gang, der gives dem lejlighed til således at komme ud. De skulle høre, hvad folk siger, fordi de skal rejse. De skulle vide, hvorledes vi må forsvare dem. Og samtidig kunne vi desværre ikke om at give disse mennesker ret. Det var ord, som skar mig igennem hjertet. Jeg følte sjæle trang efter at komme bort. Jeg huskede ikke på de sandhedsord hos Horats, at sorgen sætter sig op med bag på rytterens hest. Mandagen den 22. april 1833 rejste jeg fra København. Jeg var uendelig dybt bevæget ved afskeden, og min bøn til Gud var så inderlig den, at jeg ude måtte vinde i udvikling og dygtighed, så at jeg kunne levere et hederligt, sandt digterværk, eller at jeg aldrig mere måtte vende tilbage, men dø i fremmed land langt fra Danmark. Netop på samme tid i september, men 14 år efter jeg som en færdig dreng kom til København, skulle jeg træde ind i Italien, landet for min længsel og lykke. Jeg gik gennem Rondalen over Simplon, hvilken naturstorhed rundt om. Hvor overlæssede vogn med sit forspand af heste tog sig ud som en flue på en mægtig kæmpeblok. Vi ligesom krøb hen ad klippevejen, da vi Napoleons bud her er sprængt gennem jordens ryggrad. Gletsjerne, glasgrønne, skinnende lige over os. Det blev mere og mere koldt. Hyrtedrengene kom, svøbte i huder, og i værtshuset var ordentligt fyret i kakkelovnen. Det var streng vinter udenfor, men få timer efter rullede vognen nede under kastanjetræerne, hvis lange grønne blade glinsede i det varme solskin. Domodossulas torv og gader frembød billedet af Italien med sit folkeliv på gaden. Lago Maggiore lyste mellem de sorte blå bjerge. Dejlige øer lå som buketter på vandet, men himlen var ikke klar. Den havde et gråt som i Danmark. Først om aftenen var det viftet bort, og luften skinnede gennemsigtig og klar. Den syntes tre gange så høj som hjemme. Druerne hang i girlander langs vejen, som var det til en fest. Aldrig har jeg set Italiens skønnere. Milanus domkirke var det første underværk, Italien viste mig. Jeg så dette marmorfjæl, som kunsten har hulet og formet i buer, tårne og billedstøtter, løfte sig i det klare måneskin. Jeg så deroppe fra Alperækken med sine gletsjere og hele det frode grønne Lombarderland. Porta Sempione, som i folkemåne førte Napoleons navn, stod der endnu under arbejde. La Scala gav opera og balletter. Alt blev besøgt og set men Milanos dom var dog hjertestedet. Der, under kirkemusikken og i andagtens stillhed, var opløftende at være. Med to landsmænd forlod jeg den herlige by. Vi lod veturinen styre gennem Longobarderlandet, der lå fladt som hjemmets grønne øer, men også frodigt og herligt som det. De rige majsmarker, de smukke hængepile var noget nyt. Bjergene, vi skulle oversynes derimod små, efter vi havde set alberne. Endelig lå foran os Genua og havet, det jeg ikke havde set, siden jeg forlod Danmark. Den kærlighed, bjergbeboeren har til sine bjerge, har vi danske unægteligt til havet. Fra min balkon så jeg ud over denne nye og dog gamle kendte mørkeblå flade. Om aftenen skulle teatret besøges. Det lå i hovedgaden, den eneste store genua har. Det måtte jo som en stor offentlig bygning være let at finde, men det var ikke tilfældet. Det ene palads prægtigere end det andet lå her side om side. Endelig viste en mægtig marmor Apollo, skinnende hvid som sne, frit i den blå luft, at det var stedet. Der blev givet en ny opera, og for første gang, det var Donizetti's Elisira da Morte. Efter denne fulgte en komisk ballet, Il Flauto Magico. Ved fløjtens lyd kom alt til at danse. Selv til sidste Høje Råd, ja alle de gamle billeder på væggen i Røgstudsalen, en idé jeg senere har indlagt i eventyrkomedien Ole Lukøje. En skriftlig tilladelse fra admiralitetet åbnede for os arsenalet, hvor galejslaverne dengang 600 i tallet levede og arbejdede. Vi besøgte de indre fængsler, sovesalen med store brekse langs med væggene jernbøjler i kæder hang her, hvor til fangerne lænkedes, når de om aftenen skulle til hvile. Selv i sygeværelser lå enkelte i jern. Tre døende med guldbrune ansigter og brusne øjne gjorde et rystende indtryk på mig. Man har kun set det. De ene af forbryderne har inde betragtet mig med et ondt blik, jeg forstod ham. Jeg var jo kun kommet af nysgerrighed for at se deres liden, og han brød ud i en fæl latter, i det han rejste sig halvt op i sengen og ret djævelsk festede sine onde øjne på mig. Her lå ganske betynget af lænker en blind olding med sølvhvidt hår. Nede i gården var forskellige arbejdsstuer. Flere af galejslaverne var, måske for hele livet, smede sammen to og to. Jeg så en af fangerne, der vel var klædt som de andre i hvide bukser og rød trøje, men stoffet deri var særdeles fint. Han var ung og uden lænker. Man sagde os, at det var en mand der fra byen, som havde ført et stort hus, men stjålede uhyre sommer og bedragede staden. Nu var han dømt til to år på galejerne. Vel arbejdede han ikke, gik heller ikke om dagen med jern, men om natten blev han lukket inde med de andre og som de lænkede til briksen. Fra sin kone fik han jævnligt sendt store summer. Han levede rigt over dødet herinde. Men hvad var det mod dette altid at være mellem disse forbrydere og om natten lænkes i deres kreds og høre deres hån og ondskab? Den første dagsrejse fra Genua langs søen sydpå er en af de smukkeste, man kan gøre. Genua selv løfter sig på bjergene frem mellem blågrønne olivenskove. Appelsiner og pomeranser hang i haverne, græsgrønne skinnende citroner tyde på forår, nu nordboen stundede til vinter. Det ene smukke motiv til et billede fulgte efter det andet. Alt var mig nyt og blev mig uforglemmeligt. Jeg ser endnu de gamle broer omvokset med vedben, og kom på vejen og en skare af genuesiske fiskere med deres røde huer på hovedet. Den hele kyststrækning med sine smukke villager og havet med hvide sejlere og rygende dampskibe skinnede klart. Senere øjnedes derude blånende bjerge. Det var Korsika, Napoleons vugge. Ved et gammelt tårn sad under et mægtigt stort træ, tre gamle koner med langt sølvigt hår, ud over de guldbrune skuldre og spandt på håndtenen. Uhyre alvor vokste tæt ved vejen. Min tankedvælen her ved Italiens natur, i det jeg fortæller et levendes løb, vil måske bebrejdes mig. Ja, man vil måske med ret frygte for, at af mange følgende rejser må disse blade udskære i beskrivelser. Men det vil vise sig, at i den følgende tid var det menneskene, jeg kom i samvirken med, der afspejlede sig dybest. Derimod ved dette mit første besøg i Italien, var det ene og alene naturen og kunsten, der blev der overvældende. Det enligt oplevede i denne periode, og derfor kan dette livs afsnit ikke andet end forårsage en længere dvælen ved indtrykkene udenfra. Jeg ligesom svælgede i denne naturyppighed, som landet her frembød. Hvilken feagtig skønhedsaften i Sestri de Levante. Værshuset ligger tæt ved havet, der rullede i store dønninger. Himlen strålede med ildrøde skyer, Bjergene vekslede i stærke farver. Træerne selv dannede her ligesom store frugtkurve, overfyldte med mægtige tunge druer, som vinranken løftede herop, og pludselig her forandrede sig scenen i det, vi kom ind i bjergene. Alt blev tørt, hæslig, og det er en lang strækning. Det var, som om der da fantasien dannede Italien til en stor dejlig have, netop på dette strøg havde henkastet al havens ukrudt og affald. De enkelte træer stod bladløse. Her var ikke klippeland og ikke muljord, nej, grums og grus og stenbrokker. Og atter, som ved et trylleslag, lå alt i hesperisk dejlighed. Det var spetsjabugten, vi så foran os. Dejlige blå bjerge omsluttede den frodeste skønneste dal. Den syntes et fyldt overflødighedshorn. Vinen hang tung og saftig om de bladfulde træer, Oranger og oliver slyngede sig frem imellem dem. Rankerne hang fra træ til træ så tunge, så frodige. Og sorte, blankhudede grise uden børster sprang som løstige kid og fik æslet til at slå bagud skønt kapusineren redde og bar sin kolossale græsgrønne paraply. Netop på hertugen af Modenas fødselsdag kom vi til Carrara. Husene var pyntet med girlander, soldaterne bar myrtegræne i deres tjærkor og kanonskuddene dundrede. Men det var marmorbrudene, vi ville besøge. De ligger uden for byen. En lille klar flod tæt ved vejen løb hen over de skinnende snehvide marmorbrokker. Det var et stort stenbrud med hvidt og gråt marmor, som der findes krystaller i. Det syntes mig et fortryllet bjerg, hvor i altid guder og gudinder sad bundene i stenblokkene og ventede nu på en mægtig magiker – en Torvalsen eller Canova, der kunne løse dem og give dem ærter tilbage til verden. Uagtet alt det nye og al den dejlighed i naturen, var jeg og mit selskab dog som oftest nikolajsk stemt mod Italien. Rejsemåden her var så forskellig fra, hvad vi før kendte, den evige prællen i værtshusene, den idelige spørgen om pas. I få dage blev disse eftersete og beskrevne årenhalsnes gange hvor Vitorin kendte ikke til vejen, vi forfejlede den, og i stedet for ved dag at nå Pisa, kom vi først her i den sorte nat. Efter lang visitation og plage kørte vi ind i de mørke, lygteløse gader. Hvor eneste belysning var et stort brændende lys, hvor Kusk havde købt sig ved byens port, og som han nu holdt foran sig, og endelig nåede vi da målet. Albergo del Usaro. Den ene dag ligger vi som Jeppe på en møding, den anden dag på baronens slot, skrev jeg hjem. Her var det baronens slot. Vi trængte til hvile, ret til et dolce farniente, før vi drog ud at se stadens mærkværdigheder, kirken, dåben, Camposanto og det skæve tårn. Det er Camposanto, teatermaleren sædvanlig giver os i dekorationen til klosterhallen i Robert le Diable. I bugangen her står monumenter og bærreliefs. Et af disse er Torvaldsen. Det forestiller Tobias i helbredelse, og kunstneren har her i portrætlighed givet sig selv som den unge Tobias. Det skæve tårn var just ikke indbydende at bestige. Dog gik vi derop. Det er en cylinder med kolonner udenom, og øverst oppe er slet intet rækværk. Den side, der vender ud mod havet, virker søvinden opløsende på. Jernet smuldrer, stenene taber deres fasthed. Det hele er skiden gult. Jeg så herfra ud over en flad egen til Livorno. Nu er derhen kun en kort flugt på jernbanen. En sådan var der ikke dengang. Det gik med Vitorin, og udbyttet der synes os ikke rejsen værd. Hvor fører vidste intet og viste os intet, uden hvad vi kunne undvære at vide. Der, sagde han, bor en tyrkisk købmand, men i dag er båden lukket. Der er en kirke med et smukt maleri, men det er taget bort. Den mand, der gik forbi, er en af de rigeste i byen. Og dette var noget af det interessanteste, han meddelte os. Så førte han os til synagogen, den smukkeste og rigeste i Europa. Den gjorde det modsatte af et religiøst indtryk på os. Den lignede indeni aldeles en børs. Og det mig uvante, at de alle her gik med hatten på, at de talte højt i munden på hinanden, var mig uhyggelig. Skidende jødebørn stod op på stolene, nogle rabbi grinede fra en slags prædikestol og morede sig over et par gamle hebræer. Op ved tabernaklet puffede og skød den ene til den anden. Der var en trængsel og bestormelse. Her var ikke tanke til andagt og kunne ikke være det. Oven over os alle på et stort galeri sad bag et tæt gitter kvinderne næsten skjulte. Det skønne i Livorno. Det var en solnedgang, som ildflammer lyste skyerne. Havet skinnede, bjergene skinnede. Det var rammen om den skidende stad. Indfatningen, der gav italiensk pragt. Dog snart udfoldede denne sig i sin kunstherlighed. Vi nåede Florens. Jeg havde ikke tidligere haft øje eller sans for skulptur. Så godt som intet heraf havde jeg set hjemme, og i Paris var jeg som de fleste gået stjerne forbi. Intet maleri havde endnu ret fyldt og grebet mig. Det var i Florens, ved besøgende i de herlige gallerier, i kirkerne mellem monumenter og herligheder, at med ét min kunstsans ligesom blev vagt. Jeg stod foran den medicæiske Venus. Det var som marmorøjet havde set Jeg følte mig forunderligt andægtigt betaget, og jeg kunne ikke rive mig løs. Af havets skum så videre let, skøn som en Gud, kun tænker det, hun evig ung sig hæver. Slægt jord og slægt på verdens ø, men kærlighed kan aldrig dø, Gud inden evig lever. Daglig besøgte jeg gallerierne, og her var det altid den medicæske Venus og Niobegruppen, der længst holdt mig. Der er en sandhed, en uendelig skønhed i denne store gruppe, og just ved dens enkelt fritstående statuer, som man går ind imellem, er man ligesom selv midt på skuepladsen. Den forstenede moder udbreder sit gevand over den sidste endnu levende datter. Man ser på barnets hoved, at pilen kommer, og på håndens stilling, at pilen må ramme. Hvilken skat af herlige billeder lod ikke her en ny åndens verden rulle op for mig. Jeg så Rafaels Madonna del Sedjula, og Madonna del Granduca. Den ene herlighed åbenbarede sig efter den anden. Tidligere havde jeg vel ved og gipsafstøbninger lært at kende en del af, hvad jeg her fandt, men jeg havde intet stort indtryk modtaget, intet deraf var åndelig gået over i min sjæl. Jeg følte mig derfor som et nyt menneske. De betydeligste kirker blev besøgte, og oftest Santa Croce med sine mægtige marmormonumenter. Skulptur, malerkunst og arkitektur personificerede sæde om Michelangelos kiste. Dantes lig gemmes i Ravenna, men Santa Croce har hans monument. Italia peger på digterens kolossale statue, mens poesien græder over hans sarkofag. Fra Canovas hånd står her et monument for Alfieri. Maske, lyre og lauerbærkrans pranger her. Italia græder over graven. Mindre storartet er graven over Galilei og Machiavel, men stedet selv lige heldigt. En dag vi tre landsmænd gik for at søge en fjerde, en sønne og alt var i kvarteret, hvor han skulle bo, talte vi højt med hvad andre. Der kom der en mand i skjorte ærmer og med skødeskind. Han spurgte os på dansk, mine herrer, hvem søger de efter? Det var en københavnsk kleinsmed. Han havde nedsat sig her, giftet sig med en fransk pige og nu været ni år borte fra Danmark. Vi fik hans historie og fortalte ham igen om hjemmet. I det rige Florens gik han og længtes efter Møntergaden. Afrejsen kom. Vi ville over Terni for at se vandfaldet der og der til Rom. Det var en helt lidelsesrejse. Om dagen brændende sol, om aftenen og natten giftige fluer og myg, Dertil havde vi en mindre heldig ved og alle plager, som knytter sig hertil. De beundringsfraser om Italiens dejlighed og herlighed, som rundt om i værtshusene var skrevet på ruder og vægge, fandt vi at være som travesti. Mens tænkte jeg da, med hvilken kærlighed mit hjerte siden skulle slutte sig til dette skønhedens og mindernes land. Alt i Florens, i det vi var stene ind i den i gode karret, vitorinen bragte, begyndte vor kval. Ved vogndøren stillede sig en skikkelse, der så ud som job, da han skrabede sig med potteskår. Vi rystede med hovedet i det, han rørte ved vogndøren. Han gik om på den anden side. Der fik han samme mindelse om at fjerne sig. Og da han igen kom og igen bortvistes, trådte Vitorinen frem og sagde os, at det var en fjerde passager, en nobile fra Rom. Det imponerede, og han kom ind. Men den skidenhed, der var i krop og klæder ved mennesket, bestemte os ved første holdsted til at erklære Vitorinen, at vi ikke gjorde rejsen med ham til Rom, der som denne herre skulle sidde inde hos os. Efter megen snakken og gestikuleren så vi Nobile krybe op hos kusken. Det blev en skyldende regn. Jeg havde ondt af staklen, men ham var ikke nok ikke til at være i stue med mindre i karet, og så lod vi regnen vaske ham. Vejen var romantisk dejlig, men solen brændte, Fluerne omsusede os. Vi forsvarede os med grene. Hestene så ud som øsler, så besatte var de af fluemasser. Vi overnattede i et redsomt hul i Levane. Hvor Nobile så jeg stå op i skorstenen der og tørre sig ved ilden, mens han hjalp hvert inde med at plukke hønsene, vi skulle spise. Og i midlertid udtalte sin vrede over os kætterske englændere, hvem straffen nok ville komme over, og det gjorde den også allerede samme nat. Vi lod for at få frisk luft alle vinduer stå åbne, og blev der om natten så aldeles ødelagte på ansigt og hænder af myg og fluer, at vi hovnede og blødte. Min ene hånd fremviste alene 57. 20 stik. Jeg følte smerte og feber derved. Næste dag gik det over Castiglione, gennem frodige dejlige landskaber med olieskove og druer. Smukke halvnøgne børn, og gamle matroner med sølvhvidt hår gik og vogtede kold sorte hudblanke grise. Ved søen Trakymenes, hvor Hannibal stræd, så jeg ved vejen det første fritvoksende lavebærtræ. Vi kom nu ind på det pævelige gebet, og efter at have overstået ved doganen visitationen af vores pas og kufferter, gik det frem under den dejligste solnedgang. Jeg så en farve pragt, jeg aldrig glemmer, men værshuset var skrækkeligt. Gålet sønderbrudt, krøblinger uden for døren, hvert inden i en skiden bluse, grinende som en fæl heks, spyttede hver gang efter at have bragt os en ret mad og gik sig ud af døren. Jeg har tænkt på dette sted, da jeg i lykkens galosjer gav et billede af, hvor ille der også kan være i Bella Italia. Næste formiddag nåede vi Perugia, byen, hvor Rafael var i lære hos Perugino. Vi så billeder af eleven og af mesteren så fra højen ud over de udstrakte olieskove det samme smukke landskab, der afspejlede sig i Raphaels øjne, som en gang i kejser Augustus' da triumfbuen i kværdesten her rejstes for ham og endnu står, som var den fuldendt i går. Mod aften var vi i Forligno, der frembød skudet af en faldefærdig by. Næsten alle huse i hovedgaden var fra genbo til genbo understøttet ved bjælker, og havde kort forud været et jordskælv. Store revner så man i murene, enkelte huse lå ganske i grus. Det begyndte at regne og storme. Hyggeligt var det slet ikke i værtshuset, og maden selv var ikke engang spiselig for os, som led af sult. Kendst du das land, sang en ung tysker parodierende, mens vind og regn ruskede på de skrøbelige vinduer. Nu kommer nok et jordstød til, tænkte vi. Så falder der den hele herlighed, men den faldt ikke, og vi så godt. Og næste eftermiddag var vi ved Terni foran det herlige vandfald mellem Lauerberg og Rosmarin, højt over udstrakte olieskove i al Italiens dejlighed. En lille flod styrter sig fra fjellet, det er det hele, men det er så uendeligt dejligt at se. Vandstøvet stod som en damp højt op i luften, solen belyste alt med stærke røde stråler og sank, og det blev pludselig mørkt. Fuldkommen nat var det, da jeg kom gennem den sorte olieskov, som jeg er skilt fra mit selskab, lagde jeg tilbage med en ung, livlig amerikaner, der imens fortalte om Niagara, om Cooper og de store stepper. Den følgende dag var regnfuld. Været slet. Omgivelserne frembød intet nyt. Vi følte kun træthed og besværlighed. Det smussige Nepi bød os et skidende hotel. Kun aftenvandringen her hvor tilfældet førte mig uden for byen til nogle ruiner, hvor et vandfald bruste ned i en afgrund, frembød en smuk erindring, der er vokset ind i romanen Improvisatoren. Jeg har lavet Antonio her sidste gang se Fulvias ansigtstræk. Endelig kom dagen, da vi skulle nå Rom. Vi rullede afsted i regn og rusk, kom forbi det af Horats besungne Montessoracte og ind på Roms kampagne. Men ingen af os følte den skønhed eller grebes ved bjergenes farver og dejlige bølgelinjer. Vi tænkte kun på målet, på hvilen der. Og jeg bekender, at da vi ved La Storta stod på den høj, hvor de som kommer nordfra første gang øjner Rom, hvor pilgrimmen knæler i andagt, og mange rejsebeskriver fortæller os sin henrykkelse og opløftelse af skud, var jeg også glad, men mit udråb tydede slet ikke på en digter. Ved første gang, at øjne Rom og Peterskirken råbte jeg højt, lov, nu kan vi snart få noget at spise. Rom. Det var den 18. oktober, midt på dagen, jeg kom til Rom. Den by af alle byer i verden, hvor jeg snart følte mig som født og hjemme. Jeg kom på tids netop den dag til en af de sjældneste begivenheder, Rafaels anden begravelse. På Akademia San Luca gemte man i mange år et dødninghoved, der udgavs og fremvistes som hans. Men da der i de sidste år var vagt tvivl om dets ægthed, gav paven Gregor den 16. tilladelse til, at graven i Pantheon, eller som dette sted nu som kirke nævnes, Santa Maria della Rotonda, måtte åbnes. Man fandt den døde, hel og holdende. Nu skulle livet igen bisættes. Da gravstedet blev åbnet og benene taget frem, havde maleren Camuccini fået eneret til at male det hele billede. Og Ras som da levede ved det franske akademi i Rom, vidste intet herom, tog sin blyant og gjorde en skitse. Det pavelige politi, som var til stede, forbød ham det. Forundret så han på dem og sagde ganske roligt, men efter hukommelsen tør man dog hjemme gøre sig en erindring derom. Det kunne man intet sige til, og nu, fra kl. 12 om middagen til 6 om aftenen, malede han sig et smukt lignende oliemaleri og lod derpå gøre en plade til at give det i aftryk. Men denne blev straks af politiet lagt under beslag, hvorover Horace Verne skrev et hæftigt brev og forlangte, at man inden 24 timer skulle levere ham pladen tilbage, da kunsten, ikke som salt og tobak, kunne lægges under monopol. Han erholdt den også, men brød den i to og sendte stykkerne af den med et i en bestemt tone ildfuldt skrevet brev til herr Camuccini og sagde, at han her i ville vise ham, at det ikke var hans hensigt at benytte sig af den til hans skade. Camuccini lod pladen sætte sammen igen og sendte den med et højst venligt brev tilbage til Horace Vernet, i det han erklærede, at han opgav ganske at udgive sin tegning. Nu fik en at lov til at tegne graven, det vremlede derfor med afbildninger. Vore landsmænd skaffede os billetter til festen, og vores første indtrædelse i Rom blev således at tage del i Rafaels jordefærd. På en sortklædt forhøjning stod Mahon i kisten, bedækket med et gylden klæde. Præsterne sang et miserere, kisten åbnedes, og de oplæste efterretninger blev nedlagt der. Et usynligt kor klang gribende smukt i det processionen satte sig i bevægelse kirken rundt. Alle de betydeligste kunstnere og fornemme fulgte. Her så jeg i Rom for første gang igen Torvalsen, der som de andre i processionen skred langsomt frem med sin vokskærte. Det højtidelige indtryk forstyrredes i hos mig ved det jordisk uskønne, da man for at få kisten ind i den smalle åbning måtte løfte den således på spids, at de i orden lagte ben og knogler er der sammen. Man hørte, hvorledes de ramlede. Jeg var altså nu i Rom, og følte mig så vel der. Af alle landsmænd tog hjerteligst og med mest ungdomlig glæde Jør Kristensen mod mig. Vi havde før ikke personligt kendt hinanden, men gennem min lyriske digte var jeg blevet ham kær. Han førte mig straks til Torvalsen, der boede på sit gamle sted i Via Felice. Han sad just og arbejdede på sit barrelief Rafael. Denne siddende på ruiner, hvor der i barrelief ses græsjerne og harmonien. Han tegner efter naturen, kærligheden holder tavlen for ham, mens den til lige rækker ham valmuen, en billedlig hentydning på kunstnerens tidlige død. Genien med faklen ser ved modet på ham, og sejren holder sin krans over hans hoved. Torvalsen udtalte så levende og livlig sin idé, fortalte om gårdsdagens fest og om Raphael, Camutini og Verne. En mængde herlige billeder købte af nulevende mestre, og som han ville efter sin død skænke Danmark, måtte jeg se. Den jævne ligefremhed, det milde hjertelige hos den store kunstner, greb mig, der var forunderlig blød, så jeg næsten i tårer forlod ham, uagtet vi nu hver der som han sagde, skulle ses. Af andre landsmænd, der smukt og inderligt straks sluttede sig til mig, var Ludvig Bøtger, af hvem vi har flere smukke dækninger med italiensk natur. Han levede som privatmand i Rom for kunst, natur og et åndfuldt dolce farniente. Som gammel romer havde han tilbragt her mange år, hvis det besked om alt interessant og smukt. I ham fandt jeg en fører med ånd og kendskab. Endnu en sluttede sig lige så varm og trofast til mig. Det var maleren Kykler. Dengang endnu lægemlig og sjældelig ung, og ikke uden humor, altid vidste han at sige et spøgende ord. Der anede jeg ikke, hvad nu er sket, at han skulle ende som tiggermunk i lille kloster i Slesien. Han, den spøgende hjertens gode, og som jeg da syntes, åndelig friske ungersvend, der malede de skønne italienske billeder med altid lidt erotisk gælmeri ved. Da jeg flere år efter anden gang kom til Rom, var ungdomssindet borte. Kun enkelte gange slog Lune lidt op, og i 1846, da jeg tredje gang så Rom, var han blevet katolik, malede kun tavler og fremme billeder. Nu som vi ved, blev han for et par år siden indviet af Pio Nono til tiggermunk og drog således barfodet gennem Tyskland op til et fattigt kloster i de preussiske stater, ikke længere maleren Albert Kykler, men franciskaneren Pietro di Santo Pio. Gud giver ham her den fred og lykke, han vist nok misforstående den alkærlige Gud på en forvildet vej søger og vil finde. Han var i vort mødes uger og måneder den oplivende kærlige ven. Jeg husker ham helst fra disse første tider, da dog uagtet jeg var i Rom, stedet for mine ønskers mål, også bragte mig tunge, hårde timer. Men før vi opruller disse, ligger endnu et par smukke dage med bjergluftning i den dejligste natur. Det var endnu som på den smukkeste sommertid hjemme, og uagtet Rom var ny for mig, med al sin herlighed måtte dog det dejlige vejr benyttes. En tur ud i bjergene blev bestemt. Kykler, blunk, farnlige og bødtger, der var som hjemme her, førte os an. Deres kendskab til det italienske folk og landets skik og brug gjorde det ikke blot så billigt, men jeg fik alt så grundigt så klart. Jeg blev ligesom åndelig klimatiseret her, og der nedlades hos mig de fleste spire til skildringer af den italienske natur og folkelivet, dem jeg siden har givet i improvisatoren. Og men sådan en bog var der endnu ikke tanke hos mig, ikke engang tanke om at levere rejseskildringer. Denne uges vandretid var ubetinget min lykkeligste, min mest ublandede nydende tid i dette dejlige land. Vi vendte der igen tilbage til Rom, hvor endnu folkelivet rørte og viste sig som i Gøtes tid, og hvor kunstnerne sluttede sig så beslægtede så smukt sammen, som jeg ikke siden har set det. Skandinavere og tyskere dannede en kreds. Franskmændene, der havde deres eget akademi under forsædet af Horace Vernet, dannede et andet hold. Ved middagen i Osteriet Lepre, havde hvert landsmandskab sit eget bor. Om aftenen kom svenske, norske, danske og tyskere sammen til et lag, og her traf man endnu størrelser fra en ældre tid. Her kom de to gamle landskabsmalere, Reinhardt og Koch, ligesom også Torvalsen. Reinhardt, der med digterøje havde opfattet Italiens natur, var vokset fast til dette land. Det han for havde ombyttet med Bavaria. Gammel og dog så ung sad han her med funklende øjne og sølvhvidt hår. Han lå, så det rungede. En fløjelstrøje, en rød ulhu på hovedet, var det karakteristiske i hans klædning. Torvalsen bar en gammel frakke, hvor i hang bajok den man her er holdt ved at træde ind i forsamlingens faste stok. Den indtrædende gav som oftest, en gang for alle, en aften drikkevarer til hele forsamlingen. Det kaldtes at gøre pondemolle, og den indtrædende fik bajok en koverskilling, som altid ved lignende lejligheder blev boret i knaphullet. Der var der stor udklædning og dramatiske scener. Den valgte general, dengang en ung tysk kunstner, mødte en slags militæruniform med guldpapirstjerne på brystet, ledsaget af skarprejderen som bar en økse og et bund pile. Et tigerskin hang ham ned over ryggen. Dernæst kom mindesangeren, der til gitaren sang tit en ekstemporeret vise om aftenens pandemolle. I tidligere tider havde det været skik, når en landsmand første gang kom til Rom, at modtage ham ude ved Pons Emilius, der i daglig tale kaldes Ponte Molle, og der i værtshuset derude at drikke velkomst. Nu var dette ført over i knejbelivet, og inde i Rom selv var modtagelsens fest. Der bankedes på døren, som kommandanten i Don Juan banker. Den forventede gæst kom, og nu begyndtes en duet imellem generalen indenfor og solo med kor udenfor. Den fremmede fik derpå lov til at træde ind, og var der iført et slags bluse, bare lange lokker og påklinede store papirsnegle, dertil malet og udstafferet på det mest forvildede. De lange hår og negle blev nu skåret bort, den forrevne bluse trukket af, og han blev pudset og pyntet til at træde i kreds med de andre. Men først læstes op for ham lovens ti bud, blandt hvilke var, at han ikke måtte begære sin næstes vin, og at han skulle elske sin general og tjene ham alene. En stor hvid fane med en vinflaske på og indskrift Vive la Follette, ordspil på Lafayette, vejede over ham. Nu gik processionen altid med den samme sang om en rejsemand rundt om bordene, og så fulgte sange i alle nationers sprog. En lystig snitselbank, der begyndte med Monte Carvo og Kleiner Bravo, blev given. Stundom fulgte en eller anden aftalt lystig spas, som den, at en af bønderne ude fra gaden kom ridende ind på sit æsel midt ind i stuen, til stor forstyrrelse for det hele, eller at de virkelige gendarmer efter aftale brød ind og lod som de ville arrestere en eller anden hedersmand, hvorved der blev forvirring og lystige grupper, der endte med, at soldaterne også fik deres foliette. Julen var vores smukkeste fest. Jeg har i en digters bazar omtalt samme, men så festlig så frisk og lys som 1833 var den næppe og nogensinde siden. Vi måtte ikke på denne hellige aften juble og gøre løjer inde i staden, men vel udenfor. Og vi fik dertil i Villa Borgeses have et stort hus tæt ved amfiteatret. Blomstermaler Jensen, med Jørg Kristensen og jeg var der ude fra den tidlige morgen, og i varm solskin gik vi i skjorteærmer og bandt kranse og gerlander. Et stort orange træ med frugterne på var vort juletræ. Den største gevinst, et sølvbæger med indskriften Juleaften i Rom 1833, var jeg den heldige, der vandt. Hver af gæsterne gav en foræring, og det var en betingelse at vælge et eller andet morsomt, eller ved indpakning og devise se at gøre det dertil. Jeg havde fra Paris et par grelle gule flipper, der kun var at bruge til en karnevalsbas. Disse ville jeg anvende, men det tog en vending, som man ville se, der kunne have endt aftenen med strid og vrede. Det faldt mig ikke ind, at der kunne være anden mening end den, at Torvaldsen her var den betydeligste, og at jeg altså nok kunne give ham frem for nogen kransen. Flipperne, der bar misundelsens farve, kom altså med i spøg. Jeg vidste ikke, hvad vi nu kan læse i Tiles Torvaldsens levned, at der mellem Bystrøm og Torvaldsen engang havde været en strid om deres gensidige dygtighed. Bystrøm mente, at Torvaldsen overgik ham i barrelief, men ikke i grupper. Der blev Torvaldsen hæftig og udbrød, Du må binde mig mine hænder, og jeg skal med mine tænder bide marmoret bedre, end du kan hugge. Ved vores julefest var både Torvaldsen og Bystrøm til stede. Jeg havde for min store landsmand bundet en krans og skrevet et lille vers med den. Foræringen galt ham, men ved siden lå de gule flipper, og dem skulle den have, der tilfældigvis ved løjetrækning fik pakken. Løjet ville, er den tilfaldt bystrøm, og indholdet af verset til den vindende var, du kan beholde misundelsens gule flipper, kransen skal du række Torvalsen. Og i kom alt i bevægelse over denne mangel på takt eller dårlig vidighed, men snart, da man indså, at det jo ganske tilfældigt var fallige i Bystrøms hænder, og man hørte, at det kom fra mig, hvem man ikke tiltroede nogen brød, jævnede sig alt, og det gode lune kom igen. Da jeg med Torvalsen og nogen af selskabet ved midnat forlod festen, og vi bankede på Roms port, var det for mig som i Ulysses von Itakia, hvor Kilian banker på Trojas port. Kie, spurgte de. Amici, svarede vi, og nu åbnedes en så lille låge, at vi næsten måtte krybe igennem den. Det var et dejligt vejr, som en af i Norden. Det er anderledes end hjemme, sagde Thorvaldsen. Kappen bliver mig ordentligt for tung. Fra hjemmet modtog jeg sjældent breve, og de, der kom på et par undtagelser nær, var altid opdragende, smålige, ubetænksomt skrevne. De måtte bedrøve mig, og virkningen af disse var altid så stærk på mig, at de af landsmændene, jeg her i Rom holdt af og holdt mig til altid udbrød, har de nu igen fået brev hjemmefra. Jeg ville ikke læse de breve, og jeg ville også kaste sådanne venner fra mig, der kun piner og plager. Jeg trængte jo til at opdrages, og man opdrog mig, men hårdt, ukærligt. Man tænkte ikke over, hvor tungt det døde ord kan fra det skrevne lægge sig på hjertet. Når fjender slår med svøber, slår venner med skorpioner. Om Agnete havde jeg endnu intet hørt. Den første udtalelse om den var fra en god ven. Hans dom over digtet giver os et billede af den Andersen, jeg dengang var. Du ved din, jeg kunne næsten sige, unaturlige følsomhed og barnlighed er meget forskellig fra mig. Jeg må sige dig, at jeg havde ventet noget andet her, en anden ånd, andre idéer og billeder, allermindst en karakter som Henning. Kort sagt, Agnete synes mig aldeles lige dine digte, notabene de bedste af dine digtes, skønt jeg havde håbet i et og andet at se spor af en åndelig forandring hos dig som en virkning af rejsen. Herom har jeg talt med en en, og han er enig med mig, og da han, som både er din ven og på en måde mentor, har skrevet dig en del til, des angående skal du blive fri for råd og påmindelser fra min side. Kære ven, jag de pengebekymringer og hjemlige tanker på døren, og drag den fulde nytte af din rejse. Lidt mere mandighed og kraft, lidt mindre barnlighed, overspændthed og sentimentalitet, lidt mere studeren og trængende til bunds, og jeg skal gratulere Andersens venner til hans hjemkomst og Danmark til sin digter. Det var fra et menneske, jeg holdt af. En af dem, som var mine sande venner, yngre i år, men i lykkeligere forhold og af dygtighed, en af dem, som mildest ville udtale sin mening, da jeg jo var så følsom, så barnlig. Forunderligt, at han og andre fornuftige folk kunne tænke at se en stor forandring hos mig i Agnete, indvirket af rejsen, der som tidligere er sagt bestod i at sejle med damskib til Kiel, gå med diligence til Paris og senere til Schweiz, og derfra alt i den fjerde måned at hjemsende digtet. Rejsens resultat kunne ikke vise sig før efter år og dag, og da bragte jeg improvisatoren. Men dybere rystede mig, hvad en anden af vennerne, en af dem, jeg mest kunne stole på, skrev. Jeg har ikke håb om, at der ved denne subskription vil tilfælde dem nogen ordentlig fordel. De ved ikke, Andersen, således som jeg og de andre, der mener dem det godt og holder op rigtigt af dem, hvorledes folk, ja næsten alle, det er forskrækkeligt med hvor få undtagelser, hvorledes folk ytrer sig. Har han nu i igen smurt noget sammen. Jeg er for længe siden ked af ham. Det er altid det samme, han skriver, kort sagt. Det er utroligt, hvor få venner deres muse nu har. Hvad er grunden dertil? De skriver for meget. Når det ene arbejde er under trykken, er de halvt færdige med manuskriptet til det andet. Ved denne rasende, denne beklagelige produktivitet nedsætter de deres arbejder i den grad, at ingen boghandler til sidst vil have dem for intet. Tænker de nu ikke efter deres brev til en igen på at skrive en rejse? Det var improvisatoren, der begyndte i Rom Hvem tror, de vil købe en bog i flere bind, som handler om deres rejse? En rejse, som tusinder har gjort, og to tusind øjne har vel ikke forbigået så meget At de kan fortælle to bind nyt og interessant Det er dog i grunden en umådelig egoisme af dem at tiltro folk denne interesse for dem Skylden må være deres egen til publikum, i det mindste recensenterne, har sandelig ikke givet dem anledning til. Der som jeg kender dem ret, Andersen, så vil de ganske roligt og med selvtilfredshed svare mig, ja, men når folk nu får min agneta at læse, så vil de nok forandre deres tanker, så vil de se, hvorledes min rejse har virket til det bedre, gjort mig moden og så videre. Dette er omtrent indholdet af deres sidste breve, men de tager fejl, Andersen. De tager sørgelig fejl. Agnete er så aldeles den gamle Andersens. Så vælge i de smukke barnlige steder, som i hvad vi kender fra hans tidligere arbejder. Jeg har tit været grædefærdig over de mange bekendte, jeg traf i Agnete, og som jeg ikke ønskede at træffe, som oftest kvaltes min gråd af ærgelse. Når de har læst dette, siger de, at jeg er urimelig osv. Jeg vil derfor meddele dem følgende. En mand, som har meget interesse for dem, og som de har meget en for. Hvis dom de stoler meget på, betroede jeg mine sorger med hensyn til korrekturen, og anmodede ham om til lige med mig at gennemse manuskriptet, for at Agnete dog kunne vise sig nogenlunde anstændig for folk. Jeg leverede ham manuskriptet til forlig genlæsning, og jeg holdt følgende svar fra ham. Jeg har haft i sinde at tilbringe denne aften med Andersens Agnete, men kan ikke døje det. Det piner mig at læse et så mådeligt produkt af ham, og jeg beder dem om pardon. Det er mig ikke muligt ved genlæsningen at tænke på et rette småfejl, hvor det, jeg endnu har læst, kun yderst sjældent frembyder et enkelt lyspunkt. Er talen om at gavne vor fraværende ven, så er der intet andet at gøre, end at holde det hele tilbage. Det vil efter min mening være et sandt venskabsstykke imod ham. Ulykken er, at øenslæger engang har sendt mesterværker hjem fra Paris. Derfor er formodentlig dette over hals og hoved smurt sammen. Jeg sender det manuskriptet tilbage og vasker mine hænder. Gør de lige så. Det ville måske angre os engang i tiden at have stået fader til det barn. Der vil de for det første se, at det foran anførte ikke er min mening alene. De vil desværre til snak for at se, at det er næsten alles for Guds skyld, for deres digter æres skyld, lad være at skrive i nogen tid i det mindste i et halvt år. Tilbring den ene halvdel af deres rejse med at studere og more dem, og den anden halvdel med det samme. Derved mener jeg ikke, at de skal studere historie efter Milos verdenshistorie, som de skriver, at de gør. De svarer mig, at de må skrive for at leve, for at få penge. Veland, Det indrømmer jeg, hvor tungt det er. Men er der nogen tid, at de kan undvære at skrive, der er det dog vist nok i de to rimeligvis eneste år, at de har en understøttelse af 600 rigsdaler, skønt jeg vel indser, at de kun med nød og næppe kan komme ud af det med disse. Man vil forstå, hvilken smerte dette brev vagte hos mig. Nu mange år efter, hvor alt er klaret, og jeg selv roligt ser på det og det hele, forstår jeg så godt den inderlige deltagelse for mig. Man ser, hvorledes selv den, der helst holdt på mig, blev betaget af den almindelige hån og forkastelse hele hjemmet kastede på mig. Jeg blev så overvældet af dette brev, at jeg i fortvivlelse nær havde glemt min Gud, opgivet ham og menneskene. Jeg tænkte på døden, som en kristen ikke bør gøre det. Men, spørger man måske, var der ikke en eneste, som alt dengang sagde et venligere og mere opmuntrende ord om Agnete, den dækning, der var sprunget ud af mit hjerte, og ikke som man skrev over hals og hoved smurt sammen. Jo, en. Og det var fru Læsø. Kun et par ord fra hende vil jeg anføre. Jeg tilstår, Agnete har vel ikke gjort stor lykke. Men at den skulle nedrives sådan, som de har hørt, det er vist kun ondskab, der kan sige det. Der er store skønheder, men jeg tror, det var fejl at behandle det stof. Jeg tror også, jeg mente det, før de begyndte. Agnete er en sommerfugl for os danske, som vel må ses på, men ikke røres ved. De har behandlet hende selv så livlig, men de har givet hende tunge omgivelser og gjort hendes kreds for lille til at flagre let i. Rystet i sjæl og sind af sorg over hjemmets dom, over mig samt forkastelsen af hele min virken, kom efterretningen om min gamle mors død. Colleen meldte mig det, og mit første udbrud var, Gud, jeg takker dig. Nu har hun ende på sin nød, som jeg ikke kunne lindre. Jeg græd, men kunne dog ikke ret vende mig til den tanke, nu ikke at eje en enest i verden, der efter blodet og naturen måtte elske mig. Dette nye indtryk gav mig tårer. Jeg kom ret til at græde ud, og havde en fornemmelse af, at hende var sket det bedste. Jeg ville jo aldrig kunne komme til at gøre hendes sidste dage sovefri og lyse. Hun var død under en glad tro om min lykke og at jeg var noget. Fru Læsø skrev der om. Det må have været hårdt blandt fremmede at få sådan en sørgelig efterretning, deres mors død. Med Guds hjælp er hun nu et bedre sted. Et sted, hvor hjertets ret får sin fortjente plads. Og der vil hun sikkert, så vidt jeg kendte til hende, komme til at stå, om ikke højt, det er et fælt jordisk udtryk, dog så godt og sikkert det fortjente hendes kærlighed fred med hendes død. Men at har ingen er, der må holde af dem, er ikke sandt. Jeg må holde moderligt af dem. Jeg kan ikke andet end regne dem blandt sønderne. Det må de tåle. Hvor velsignede jeg ikke disse trøstende, kærlige ord. Hvor holdt de mig ikke oppe i mine uendelige, bedre liden. Også landsmændene var alle så hjertelige, så deltagende, dog mest med hensyn til, at min mor var død. Det forstod de bedst. Mellem de senest indtrufne var digteren Henrik Hertz, min strenge angriber i breve. Collin havde skrevet til mig, at Hertz kom, og at det ville glæde ham at høre, at vi venlig mødtes. Jeg sad i Café Greco, da Hertz første dag trådte ind. Han rakte mig venlig hånden. Jeg havde stor glæde af at omgås ham, og snart, da han så min sorg, hørte og forstod, hvad jeg led, talte han trøstende og beroligende. Han talte til mig om mine arbejder, om sine anskuelser, berørte gengang og breve, og forunderligt nok bad mig ikke lægge ubillig kritik på hjertet. Mente, at det romantiske gebet, hvor i er bevægede mig, forledede mig til udskærelser. Syntes derimod, at mine skildringer af naturen, hvor mit gemyt ejendomligt åbenbarede sig, var meget gode og havde tiltalt ham mest. I øvrigt mente han, at det måtte være mig en trøst at vist alle sande digtere havde gennemgået den samme krise som jeg, men at deres arbejder da der ikke var blevet kendte, og at jeg efter denne skersil ville komme til sandhedens erkendelse i kunstens rige. Med Torvalsen havde Hertz et par dage forud hjemme hos mig selv hørt Agnete, og der ytrede han, at ved at høre den læse, kunne han ikke ret samle den hele dækning, men fandt de lyriske steder vellykket og troede, at hvad man hjemme kaldte fejl her i formen bestod i, at romancen tabte ved at behandles dramatisk. Således havde Øenslæger slået over og Else ihjel i sin blege ridder. Vel kunne jeg indvende, at Aksel og Valborg dog var en smuk tragedie, men denne gik også ved sin uhyre længde uden for romancernes gebet. Torvaldsen udtalte sig ikke meget her, men med alvorlig klogt ansigt sad han og hørte opmærksom til, mens jeg læste. Mødte mit øje hans, der nikkede han venligt og glad. Han trykkede min hånd, roste harmonien, musikken i det enkelte og hele, og så er det så dansk, sagde han der fra skoven og søen derhjemme. Her i Rom var det således, at jeg først lærte at kende Torvalsen. Da jeg som dreng 1819 kom til København, var Torvalsen just der. Det var hans første hjemkomst efter den tid, han som fattig kunstner drog bort. Vi mødte hinanden på gaden. Jeg vidste, at det var en for kunsten betydende mand. Jeg betragtede ham, hilsede, og han gik forbi, men vendte pludselig om, kom hen til mig og sagde, hvor har jeg set dem før? Jeg synes, at vi to skulle kende hinanden. Og jeg svarede da, nej, vi kender slet ikke hinanden. Jeg fortalte ham nu her i Rom denne historie, og han smilede, trykkede min hånd og sagde, ja, jeg har måttet kunne mærke det på mig dengang, at vi skulle blive venner. Hvad der i hans dom over Agnete glædede mig, var hans ytring, det er fra skoven og søen derhjemme. Da han en dag mærkede, hvor bedrøvet jeg var, tog han mig om halsen, kyssede mig og bad mig samle mod, og da jeg fortalte om det smededigt, der sendtes mig i Paris, da dommen der lød til mig i breve, bed han hæftigt tænderne sammen og sagde i øjeblikkelig vrede, ja, ja, jeg kender dem hjemme. Mig var det ikke gået bedre, om jeg var blevet der. Jeg havde måske ikke engang fået lov til at sætte en modelfigur. lov, at jeg ikke trænger til dem. Gør man det, der ved de af pine og plage, og han bad mig have mod. Det ville og måtte blive godt, og der fortalte han mig i skyggesiden af sit liv og sin ungdom, hvorledes han var blevet krænket og dømt hjemme i Danmark. Karnevalet begyndte i hele sin herlighed. I tre år havde det ikke været så folkelig og frit. Denne gang var ærterfesten med lysende Mokkoli blevet tilladt. Jeg så det i glans og pragt, som jeg i improvisatoren har gengivet det, men selv nød jeg det ikke. Mit humør var ødelagt. Mit ungdomssind ligesom skyllet hen ved de tunge søer hjemmefra. Under karnevalsjubel og glæde ligger min stemning udtalt i nedskrevne digt. Du er i Rom, i verdens stad, hvor altid skatte, altid guder bygge. Du drikker sydens luft i laverens skygge. og vær dog glad. Husk, denne tid genkommer aldrig mere. Dog smerte knust jeg mod mit nordens ser et brev fra vennerne. Kom dog et brev, men intet ondt, ret modent ondt som dræber, er sendt og samlet end fra vennelæber, man ellers skrev. Har er så smukt, og skræmmer mig drømmen bort, for ond mig den, den er jo dog så kort. Jeg vandrer snart jo til mit fødested, og om af mine fjender jeg forsoner, de sikkert dog vil lægge svøben ned til vennerne de slår med skorpioner. Efter karnevalet gik rejsen fra Rom til Neapel. Hertz og jeg rejste sammen. Hans omgang havde været mig til lærer, og jeg tog at tro i ham nu, at han er en mildere dommer, end han var det før. Over albanerbjergene og sumpene i dejligt forårsvejr nåede vi Terracina, hvor orangerne gro, hvor de første palmetræer ses i haverne nær ved vejen. Den indiske fin, vælter sine tunge blade hen over fjellet, der bærer ruinerne af Theodoriks borg. Kyklopiske mure, laverbær og myrter blev snart at hverdagsgud. Hesperiens åbne have viste sig fra Cicero's villa i Mola di Gaeta. Jeg gik i den varme luft under de store citroner på Marans træer, kastede den gule skinnende frugt ud i det dejlige hav, der strålede og gyngede. Et helt døgn blev vi her og kom til Neapel, just som Vesuv var i fuld virksomhed. Som lange ildrødder fra røgpinjen flød lavaen ned om det mørke bjerg. Med Hertz og et par andre nordbor besøgte jeg eruptionen. Vejen opad går gennem vinhaver og uden om ensomme bygninger. Snart svandt vegetationen ind i sivagtige vækster. Aften var så uendelig smuk, han rivende at se. Fra eremithytten gik det til fods op ad bjerget i dyb aske. Jeg var i et lyksalig humør, sang højt en af Vejses melodier og var den første, der nåede øverst op. Månen stod pludselig lige over krateret, hvorfra sten kulsort røg. Glående sten kastedes i højden og faldt næsten lodret tilbage igen. Bjerget rystede under os. Ved hver eruption blev månen skjult af røg, og der var det den mørke nat, så vi måtte stå stille og holde os ved de store laverblokke. Efterhånden mærkede vi varmen, som kom op under os. Den nye lavastrøm brød hen ad bjerget ud mod havet. Derhen ville vi, og for at kunne det, måtte vi gå over en nylig størknet lavastrøm. Kun den øverste skorpe af den var ved luften hærdet. Fra revnerne, der var sprunget i den, skinnede den røde ild. Vi trådte med føreren foran ud på denne flade. Den varmede os igennem støvlesolderne, Var skorpen bristede. Der var vi sunket ned i ilddøn. Lydløse skred vi frem og nåede de henslængte laverblokke, hvor vi træffede en mængde mennesker, og med dem så ud over den frembrydende, nedadvæltende, grøde ildstrøm. Svogdampen var meget stærk. Heden under vores fødder næppe til at udholde, og kun få minutter holdt vi ud at blive her. Men skudet i disse var ligesom brændt os for alle tider ind i tanken. Rundt om så vi ilsvæg Det susede fra krateret, som når en mægtig skar af fugle flyver op fra en skov. Kejlen selv kunne vi ikke bestige, da de glående sten bestandt i regnede ned over den. Omtrent en time havde vi brugt til den korte, men tunge vandring op ad askedelen til det sted, hvor vi stod. Nedfarten varede næppe ti minutter, og vi fløj afsted, måtte bestandigt sætte hælen imod for ikke at styrte på ansigtet, men hellere at falde på ryggen i den bløde aske. Nedfarten var en lystig falden gennem luften. Det var dejligt stille vejr. Lavevandet skinnede fra den sorte grund som kolossale stjerner. Det var ved måneskin langt lysere, end det er hjemme i Norden ved middagstid på en grå efterårsdag. Huse og døre var lukkede i Portici, da vi kom derned. Ingen mennesker så vi. Ingen vogn var et få. Og så gik i det smukke vejr hele selskabet til fods hjem af men i hurtigere marsch end at Hertz, der ved bjergbestigningen havde stødt sin fod, kunne følge med. Jeg blev der hos ham. Vi gik langsomt, og snart var vi to ganske ene. De fladtagede hvide huse skinnede i det klare måneskin. Ikke et menneske mødte eller så vi. Hertz sagde, at det var ham, som om vi gik i den uddøde stad i tusind og en nat. Vi talte om poesi og om mad. Ja, vi var så inderligt sultne, og hvert osteria var lukket. Vi måtte holde det ud, til vi nåede Neapel. De store bølgelinjer brødes i måneskinnet som en blå ild. Ved kastede sin ildsøjle, en afspejlede en mørkerød stribe i det rolige hav. Flere gange stod vi stille i beundring, men altid vendte vores samtale tilbage til at få et godt måltid. Det var i den sildige nat buketten af den hele herlighed. Senere besøgtes Pompeji, Herculanum og de græske templer ved Pestum. Der så jeg en fattig blind pige. Hun var i pjalter, men et skønhedsbillede. En levende gjort billedstøtte, næsten barn endnu. Hun hæftede nogle blå violer i sit kulsorte hår. Det var hendes eneste pynt. Hun gjorde et indtryk på mig, som var det en åbenbarelse fra skønhedsverdenen. Jeg kunne ikke give hende penge, stod forunderligt af og beskuede hende, som var det inden selv for det tempel på hvis trin hun sad mellem de vilde filen. Ilara lever i rendringen om hende. Malibran var i Neapel. Jeg hørte hende i Norma og Barberen og La Prova. Også fra toneverdenen åbenbarede Italien mig et under. Jeg græd og lå, følte mig opløftet og revet med. Midt i henrykkelsen, midt i jublen, hørte jeg også mod hende visle en pipe, en eneste pipe. La Blaca trådte op, sang selv Sampas parti i operaen Sampa, men uforglemmeligst blev han som Figaro. Uforglemmelig, denne livlighed, denne munterhed. Den 20. marts rejste vi igen til Rom for påskefestens skyld. Bjergene lå med sne. Det var med et blevet vinterligt. Vi gik over Caserta for at se det store kongelige slot der med sine pragtsale og billeder fra Myras tid. Se amfiteatret ved Capua med dets velvinger under gulvet, de mægtige store åbninger, der havde været brugt til maskineri, så der kunne stiges op og ned. Alt blev set. Påskefesten holdt os i Rom. Ved kubbelbelysningen kom jeg i trængslen fra mit selskab. Den store folkemasse rev mig med, med sig over Engelsbroen. Midt på den følge man en afmagt nær. En gysen gik gennem mig. Mine fødder vaklede og kunne ikke bære mig. Mængden trængte på, det sortnede for mine øjne. Jeg fornam, at jeg måtte blive trådt ned, og med sjæls og lægens anstrengelse holdte jeg mig oppe. Det var skrækkelige sekunder. De lever mere i min tanke end festens glans og herlighed. Jeg nåede imidlertid over broen og følte mig mere vel. Blunks atelier lå tæt ved, og derfra, med bor lige for, så jeg som til afsked det herlige, storartede Girandola, der overgik alt andet fyrværkeri, jeg nogensinde havde set. Julifestens ildsol i Paris var ringe mod Roms glimrende ildkaskader. I Osteriet drak landsmændene min skål til afsked og sang rejsevisen. Torvalsen trykkede mig i sine arme og sagde, "Er vi sås igen i Danmark eller i Rom. Ludvig Bøtger, vennen, digteren, sang til mig, Har sydens flamme ej dit bryst med sødhed tændt, så digt og syng til straf en serenade hjemme. For kys om dagen er en iskold recensent og vægter farvene tag om natten for din stemme. Hjemve følte jeg ikke. Havde ikke under hele rejsen kendt den. Jeg havde en angst for hjemkomstens tid, som om jeg skulle vågne op fra en smuk drøm til en tung virkelighed til at døje og at lide. Og hjemad gik det. Foråret fulgte med. Det prangede her ved Florens med laverbærtræer i blomster. Foråret fulgte rundt om, men det tog ikke ånde ret inden i mig. Mod Norden gik det over bjergene til Bologna. Malibran sang her, Rafaels hellige Cecilia skulle jeg se, og der, der igen på flugt over Ferrara til Venedig. Havfladernes afblomstrede lotus. Har man set Genua med sine pragtpalasser, rom med sine mindesmærker og vandret i det solbelyste lenende abel, der bliver Venedig stebarn. Og dog er den by så domlig, så forskellig fra alle andre byer i Italien. Den bør ses, men først ikke som et triste vale ved udgangen af Italien. Allerede Goethe omtaler det begravelsessyn, den venetianske gondol frembyder. Det er en pilsnar svømmende dødningborger, kulsort med sorte frønser, sorte kvaster og nedhængende sorte gardiner. Ved Fusina steg vi i en sådan, og mellem en evig lang pælerække, mellem dønnet vand og klare vand, kom vi ind i den lydløse stad. Kun Markuspladsen foran den brogede orientalsk byggede kirke og det eventyrlige dogepalads med sine mørke erindringer, fængsler og sukkendes sprog var levende. Græker og tyrker sad med deres lange piber og dampede. Duer i hundredvis fløj om sejrstængerne, hvor de mægtige flag vejer. Jeg følte mig som påvravet af det spøgelsesagtige kæmpe skib, især ved dagen. Det må være aften. Månen skal skinne. Der først synes hele byen at leve op. Palasserne træder mægtigere og mere betydende frem. Adrias, dronning, Venetia. Ved dagen, en død sværende på det mudrede vand, får liv og skønhed. Et skorpionstik i hånden gjorde mig her opholdet pinefuldt. Alle over helt af armen svulmede på mig. Jeg var i feber. Heldigvis var vejret koldt, stikket mindre giftig, og i den sorte, liborg udseende gondol forlod jeg uden bedrøvelse Venedig for at nå en anden gravenes by. Der var skærligerne hviler, og hvor Romeo og Julius kiste findes, Verona. Min landsmand, maleren Bens, også som jeg født i Odense, hvor jeg i min barndom havde set ham, rejste ung og kraftig hjemme fra Danmark. Hans talent erkendtes der. Han ejede en trofast brud, Lykkelig fløj han mod Italien, kom over alberne, kunstens han lå foran ham, og pludselig døde han i Vicenza. Jeg søgte hans grav. Ingen kunne give mig besked om den. Hvor levende trængte sig her frem hver rendring om denne bysbroder, om jeg tør kalde ham så. Jeg fandt hans lod lykkelig. Jeg kunne ønske mig den. Mit sind blev mere og mere tungt, som jeg kørte op ad alberne mod Norden hjemad. En ung skotlænder, Jameson fra Edinburgh, rejste jeg med. Han fandt i Tyrols bjerge stor lighed med sit hjemlands højder. Han fik tårer i øjnene, der ved følte hjemveg. Jeg kendte den ikke. Tænkte mig alt den bitre kalk, jeg vist nok gik at tømme. Hvor meget tungt jeg skulle og måtte bære. Jeg var forvisset om, at jeg aldrig mere genså disse skønne lande, jeg nu forlod. Og i denne stemning skrev jeg på alberne, farvel til Italien. Jeg så det land, hvis luft har himmelsk lyst, Hvor under pinjen skønhedsbørn os møde, Hvor ilden sprudler frem af bjergets bryst, Og altids byer opstå fra de døde. Der klæd de marmor høje guder stå, Der duft og toner i hver luftning vifte, Mens havet er en olie af surblå, Og bjergene med syvfold farver skifte. Der alt er maleri ved maleri, der klart Guds skaberkærlighed man skuer, Se bundens gære, laverbær gro deri, Den høje kaktus, ranken tung med druer. Der blev mit hjerte barn, men tanken mand, Der lærte jeg natur og kunst at kende, Du farvernes og formens skønne land, farvel, min smukke drøm er nu til ende. Alberne lå bagved, og den udstrakte bayerske højslette foran mig. Den sidste maj kom jeg til München. Mit hjerte hang ved Italien som et for mig takt paradis, hvorhen jeg aldrig mere skulle komme. Med skræk og angst så jeg i møde den kommende tid hjemme. Jeg er ligesom drev af sted, altid nærmere København. Min sjæl var opfyldt af Italiens natur og dets folkeliv. Efter det land følte jeg hjemme ved. Det ligesom smeltede sammen med mit eget jeg, og ganske improvisatorisk fremskød en digtning, der vokste og vokste. Jeg måtte nedskrive den, uagtet jeg var overtydet om, at den ville bringe mig mere sorg end glæde, der som nøden hjemme engang bragte mig til at lade den trykke. Alt i Rom var skrevet de første kapitler, og senere i München havde jeg fortsat disse. Det var min roman Improvisatoren. I et brev, jeg modtog i Rom, blev sagt mig en ytring af Johann Ludwig Heiberg. Han betragtede mig som en slags improvisator de ord var den gnist, der gav mit nye digt navn og person. Da jeg som lille dreng i Odense, en af de første gange kom i teatret, var, som jeg alt har sagt, forestillingerne der tyske. Jeg så Das Weibchen, Publikum jublede for hende, der udførte hovedrollen. Hun blev hyldet og hædret og synes for mig at være det lykkeligste væsen på jorden. Da jeg senere mange år efter som student kom i besøg til Odense, og derinde i hospitalet så jeg i en stue, hvor færdige enker boede, hvor som i Vartov, seng stod ved seng med et lille skab, et bord eller en stol, som hele bohavet, var ophængt over en af sengene et kvindeligt portræt i en forgyldt ramme, Lessings Emilie Galotti, der plukker rosen i tu. Men billedet var portræt. Det stak selsomt af til al den fattigdom rundt om, Hvem forestiller det, spurgte jeg. Åh, oh, svarede en af de gamle koner, det er den tyske madams ansigt. Og nu kom en mager lille fin kvinde med rynkede kinder og en færdig silkekjole, der engang havde været sort. Det var den hedrede sangerinde, hende jeg havde set som deres donauweibchen, hvem alle dengang tiljublede. Det gjorde et uforglemmeligt indtryk på mig og kom ofte i mine tanker. I Neapel hørte jeg første gang Malibran. Hendes stemme og spil stod over alt, hvad jeg før havde hørt, og dog huskede jeg i det samme på min stakkels sanger inde i Odense Hospital. Begge skikkelser smeltede sammen til Annunziata i romanen, jeg skrev. Italien var baggrunden for det oplevede og det digtede. Min rejse var endt. Det var i august 1834, jeg kom til Danmark, og snart under et besøg hos Ingemann ude i Sorø, på et lille kvistværelse altså mellem duftende linde endte jeg i første del, sidste del sluttedes i København. Selv mine bedste venner var ved at opgive mig som digter. Man havde taget fejl af mit talent, hvor almindelig var ikke denne talemåde blive. Nær havde jeg ikke fået en forlægger til min bog. Endelig er godhed mod mig våvede boghandler til det, men der måtte indbydes til subskription, og jeg måtte selv se at få mine venner til at tegne sig. I planen fortaltes, at det ikke var om min rejse, hvortil jeg bød læseren, men et slags åndigt resultat af en sådan. Naturligvis erholdt jeg et utroligt ringe honorar, de der var aldeles ingen udsigt til, at bogen ville blive købt og læst. Konferensråd Collin og hans ædle hustru, i hvem jeg fandt forældre, hans børn, i hvem jeg har fundet søskende, hjemmet til hjem, bringer jeg her det bedste, jeg ejer. Det var tilegnelsen. Mange som før havde været mine modstandere skiftede nu mening, og mellem disse vandt jeg en, som jeg tør tro for hele livet. Det var digteren Haug, en af de ædleste naturer, jeg kender. Han var efter flere års ophold i udlandet vendt hjem fra Italien, netop da københavnerne levede og åndede kun i Heibergs vodeviler. Min fodrejse gjorde lykke, og han trådte, som tidligere berørt, polemisk op mod Heiberg og sparkede lidt til mig. Ingen havde da, som han senere har sagt mig, gjort ham opmærksom på mine lyriske bedre sager. Man omtalte mig for ham som et forkælet, overgivet lykkebarn. Han fandt i fodrejsen en hul, tom lejen. Nu havde han læst improvisatoren og fornam, at der var poesi og dybde hos mig, som han ikke havde troet. Han følte, at noget bedre rørte sig i mig, end han havde tænkt. Og det var ham derfor naturligt, at han straks skrev mig et hjerteligt brev og sagde, at han havde gjort mig uret rakte mig i hånden til forsoning, og fra den tid blev vi venner. Med Ivor søgte han at virke for mig, med inderlighed har han fuldt hvert af mine skridt fremad. Men så lidt har flere ville forstå det fortræffelige hos ham, det ædle forhold mellem os, at da han senere skrev sin roman, slottet ved ringen, og i den skildrede et vrængbillede af en sand digter, der går til galehuset af forfængelighed, fandt man herhjemme, at han havde handlet højst uretfærdigt og hårdt mod mig ved således at fremstille mig i alle mine svagheder. Man tror ikke, at det var en enkelt ytring. Nej, det gik så vidt, var så almindeligt antaget, ja udtalt, at Haug selv følte sig kærlig til i denne anledning at skrive en afhandling over mig som digter, for at vise, på hvilken åndens plads han stillede mig. Den findes aftrykt i Skovs udskrift. Men til improvisatoren igen. Denne bog rejste mit faldende hus. Samlet igen vennerne, jeg forøgede en også disses antal. Første gang følte jeg nogen sand tilkæmpet erkendelse. Bogen blev straks af professor Kruse oversat på tysk under den lange titel Jugendleben und Träume eines italienischen Dichters. Jeg ydrede mig imod denne titel, men han påstod, hvad jeg nu ved, han havde uret i, at en sådan titel var nødvendig for at vække opmærksomhed, hvilken den simplere improvisatoren ikke ville kunne. Karl Bakker havde anmeldt bogen. Egentlig kritik udeblev, til der var talt og er der talt. Der endelig kom en, jeg tror i litteraturtiderne, velhøfligere end jeg her var vant til, men man gled hen over det gode. Det var jo nok som bekendt hed det, og holdt sig til manglerne, opsummerede alle de italienske fejlskrevne ord og udtryk. Ja, da på samme tid Nikolajs bekendte bog Italien via virkelig ist udkom, der stiller Italiens natur under Tysklands, og i Capri kun ser et mere ungehøjer og forkaster al skønhed hinsides alberne på den nær, som den medicæiske Venus ejer, hvis skønhedsformer Nikolaj derpå opgiver efter egen opmåling med sejlgarn, så bliver der herhjemme højt talt om, at nu kunne man se, hvad det var for noget, Andersen havde skrevet. Nej, Nikolaj var en ganske anden. Hos ham fik man det sande begreb om Italien. Jeg bragte Christian den 8. dengang prins Christian min bog. I forgemarkedet træffede jeg på en af vores små poeter, der i statskalenderen står som en meget fornem mand. Han var så nådig at tale til mig. Vi drev jo værket, vi var begge poeter, og nu holdt han for mig til en højtstående herre et foredrag over det ord kolosseum. Det stod i bogen stavet anderledes end hos Byron, hvor det fejlagtigt skrives kolosseum. Det var forfærdeligt. Det var igen dette sprogjaskeri. Man glemte over det, hvad talent, der ellers viste sig i bogen. Foredraget blev lydeligt holdt for den hele forsamling. Jeg søgte at bevise, at jeg just havde skrevet det rigtige, men det havde Bayern ikke. Og den ophøjede herre trak med smil på skuldrene, rakte mig min bog og beklagede den slemme trykfejl i den smukt indbundne bog. Åh, oh, den handler jo bare om dem selvhed det rundt om i de mange kredse, hvor man fordervede Andersen med evige lovtaler. Måneskrift for litteratur, det hvilket alle for intelligent ansete ledere så op til, og som var det skønnes højeste ret, talte om mange lille, nu glemt brochyrer og komedie, men værdigede ikke improvisatoren et ord. Måske fordi den havde vundet et stort publikum. Et andet oplag af bogen var udkommet. Jeg havde styrket ved det fodfæste, jeg havde fundet, skrevet en ny roman, O.T. Og der først, det var i året 1837, omtalte månedskriftet denne og improvisatoren. Men hvorledes jeg blev revset, skolemestereret, derom siden. Udefra kom således straks, og gennem åringer, som sagt, er den lydeligste erkendelse, der åndeligt holdt mig oppe. Har Danmark i mig en digter, der har man ikke hjemme opelsket mig dertil. Mens forældre tit kæler for og sætter i drivhus en hver lille antydende bier af, hvad de tror, der kan føre til et slags talent, har de fleste så godt som gjort alt for at kvæle det hos mig. Men således ville nu vor herre det for min udvikling, og derfor sendte han solstråler udefra og lod, hvad jeg havde skrevet selv, bane sig i vej. Der er der hos en magt i publikum, stærkere end alle kritikker og de enkelte partier. Jeg havde dog ved improvisatoren vundet fodfeste herhjemme. Jeg havde hos nogen her tilkæmpet mig en hederlig plads. Mit lune følte øjeblikke, hvor i det løftede vingerne. Kun få måneder efter, at improvisatoren kom ud, trådte jeg op med det første hæfte af mine eventyr. Men man må ikke tro, at disse blev øjeblikkeligt velmodtagende. Folk, der sagde sig at mine mig det godt, beklagede, at jeg, der nylig i improvisatoren havde givet håb om at levere noget, pludselig faldt tilbage i barnagtighed. Måneskrift for litteratur værdigede aldrig at omtale disse, og i Danora et dengang læst kritisk skrift, blev der lagt mig på hjertet ikke at spille min tid med at skrive eventyr. Man savnede hos mig den sædvanlige form for denne digteart, og man opgav mig mønstre at studere. Det ville jeg jo ikke, sagde de, og så opgav jeg at skrive eventyr og bragte i den tid vekslende mellem mismod og lune min anden roman, O.T. Der var hos mig en åndelig trang til at producere, og jeg troede i romanen at have fundet mit rette element. Lige efter hinanden udkom således Improvisatoren 1835, OT 1836 og kun en spillemand 1837. Mange synes godt om OT, især hos H. C. Ørsted, der havde stor sans for det komiske element. Han opmuntrede mig til at vedblive i denne retning, og hos ham og i hans kreds fik jeg glæde og erkendelse. Var improvisatoren en virkelig improvisator? Der var kun en spillemand, den forståede kamp og liden. Denne digtning var i sin helhed gennemtænkt og set udenfra, som den i hver enkelthed var født og næsten oplevet. Den gærende opposition mod ubilligheden, tåbeligheden, prosæren og trykken af den hele omgivelse gav stemninger, der åbenbar sig i karaktererne Naomi, Ladislaus og Gudfaderen i Hulgaden. Også denne bog brød sig i vej herhjemme, men ingen tak eller opmundring lød. Kritikken indrømmede kun, at jeg tit blev forunderlig heldig ledet af instinktet. Man valgte det udtryk, man bruger for dyret, men som i menneskeverdenen, i poesiens verden ellers kaldes genialiteten. Hos mig skulle den stemples som instinkt. Det var en vedvarende træden ned af alt godt hos mig. En enkelt begavet ytrede vel mundtligt til mig, at jeg blev for hårdt og ubilligt behandlet, men ingen trådte op og udtalte det. Romanen Kun en spillemand opfyldte en kort tid. En af vort lands unge højbegavede mænd. Det var Søren Kirkegaard. På gaden, hvor vi mødtes, sagde han mig, at han ville skrive en kritik over den, og at jeg ville vist blive mere tilfreds med den end de tidligere, ti indrømmede han, man opfattede mig ganske urigtigt. Der gik lang tid hen. Han læste bogen om igen, og det første gode indtryk udviskedes. Og jeg må tro, at jo alvorligere han drøftede dækningen, des fejlfulde oplev den, og da kritikken kom, kunne jeg ikke være glad ved den. Den kom som en hel bog. Den første, tror jeg, Kirkegaard skrev, noget besværligt at læse med den helske tunghed i udtrykkene. Man sagde også i spøj, at kun Kirkegaard og Andersen havde læst bogen ud. Det var af en endnu levendes papir. Jeg fik dengang det ud af den, at jeg var ingen digter, men en digterisk figur, der var løbet ud af min gruppe, og at det var en tilkommende digter givet at stille mig i den, eller benytte mig som figur i en digtning, hvor i han skabte mit supplement. Senere forstod jeg bedre denne forfatter, da i min fremskridende er kommet mig i møde med venlighed og skønsomhed. Jeg fandt ikke og vandt ikke hjemme nogen offentlig beskytter eller anmelder for mine romaner, og hvad dertil satte dem i skygge, var den almindelige begejstring, for netop de af Heiberg udgivende beundrede hverdagshistorier. Sproget i disse, indholdet og frem for alt den heibergske anbefaling og beundring for disse værker, gav dem hos den danske læseverden den højeste rang i nutidens litteratur. Dog, i hvor håndeligt jeg end blev affærdiget, jeg blev læst, og så vidt havde jeg midlertid bragt det, at mange herhjemme nu ikke tvivlede om min poetiske evne den man før min rejse til Italien aldeles opgav hos mig. Men ingen dansk anmeldelse udtalte sig om ideen, om friskheden, om lunet, om hvad der kunne være ejendomligt i mine romaner. Først da de udkom på svensk, gik med godt sind et par svenske blade lidt dybere ind, læste og opfattede med god og ærlig vilje, og i Tyskland var det samme tilfælde. Her styrkedes mit mod til at vedblive. Jeg var ret produktiv, og mine skrifter hørte til dem herhjemme, som altid blev købt og læst. For hver ny roman er holdt jeg et højere honorar. Men man vil huske på, hvor langt danske bøger købes, og at jeg ikke fra Heibergs og Måneskriftets Slots Altan, var erklæret for tidens betydende digter, så blev honoraret ringe. I midlertid, jeg levede, naturligvis ikke som man i England tænkte sig det, når man der nævnede improvisatorens digter. Jeg erindrer Charles Dickens så senere ved at høre mit honorar for denne bog. Hvad har de fået, spurgte han. Jeg svarede 19 pund. For arket, gentog han. Nej, sagde jeg for hele bogen. Ja, vi misforstår, hvis hinanden anden bliver han ved. De kan da ikke for hele det værk, improvisatoren har fået 19 pund. Det er de, der er holdt for arket. Jeg måtte beklage, at det ikke var tilfældet. Arket blev omtrent kun et halvt pund du min Gud, udbrød han. Det er jo ikke til at tro, fortalte de det ikke selv. Hvis nok kendte Dickens ikke danske forhold, målte indtægten efter den, han fik i England, men rimeligt er det, at min oversætterinde der vandt mere end jeg som forfatter, men nok om det, jeg levede, rigtig nok under en del savn. En dag jeg sad i min lille stue i Nyhavn, dengang på Charlottenborgs side, bankede det på døren. En fremmed mand, med et fint venligt ansigt, jeg havde aldrig set ham før, trådte ind. Det var nu afdøde grev Konrad Ransau Breitenburg, en holstener og daværende statsminister. Han elskede poesi, var opfyldt af Italien og ville aflægge et besøg hos improvisatorens forfatter. Min bog havde han læst i originalsproget og følte sig levende opfyldt af den. Han havde ved hoffet og i sin kreds på det varmeste erklærede sig for den. Han stod i stor anseelse, var jeg kendt som en mand med smag og kendskab til litteratur, et ægte ridderligt sind. I sin ungdom havde han rejst meget, opholdt sig længe i Spanien og Italien. Hans dom blev således af stor betydning. Ham var det, der opsøgte digteren, stille trådte han ind i min lille stue, udtalte sin tak og kærlighed for min bog, bad mig besøge sig, spurgte mig uforbeholdent, om der intet var, hvor i han kunne virke til gavn for mig. Jeg antydede, hvor tungt det var, at måtte skrive for at leve, ikke at kunne sovløs for det nødvendige udvikle sig og virke, og han trykkede kærlig min hånd, lovede at blive mig en virksom ven, og det blev han. Kolin og H.C. Ørsted, tror jeg, har vist nok også i stilhed virket med som mine talsmænd hos kong Frederik den 6., alt i flere år under denne konges regering var anordnet, at en sum af finanserne anvendtes til rejseunderstøttelse for unge videnskabsmænd og kunstnere. Ja, enkelte, der endnu ikke var i fast embede, havde en slags årlig gage eller, om man vil, understøttelse, således mellem digterne Øenslæger, tidligere Ingemann, Heiberg etc. Netop i de dage havde Hertz erholdt en årlig tilstået sum. Hans fremtid var derved nogenlunde blevet betrykket. Det var mit håb og ønske, at samme held måtte foråndes mig. Og det skete. Kong Frederik den 6. tilstod mig fra nu af årligt 200 species. Jeg var opfyldt af taknemmelighed og glæde. Jeg behøvede nu ikke, som jeg så tidligere havde været nødt til at måtte skrive for at leve. Jeg havde nu, i mulige sygdomstilfælde, en sikker hjælp. Jeg var mindre afhængig af menneskene om mig. Et nyt afsnit i mit liv begyndte. Det var fra denne dag, som om der kom et mere stadigt forårssolskin ind i mit liv. Jeg følte en større sikkerhed i det, jeg ved at se tilbage over mine livsdage, så mere klart, at et kærligt forsyn vågede over mig, at alt, som ved en højere styrelse, var ledet til det bedste for mig, og jo fastere en sådan overbevisning bliver, des mere sikker føler man sig. I den engelske marine går der gennem alt tovværket småt og stort en rød tråd, der viser, at det tilhører kronen. Gennem det menneskelige liv, i småt og stort, går der en usynlig tråd, der viser, at vi tilhører Gud. Denne overbevisning, som jeg har følt og nedskrevet i romanen De to baronesser, er og lever hos mig. Jeg er gennemtrængt af den. Et barndomsliv havde jeg levet. Et ungdomsliv begyndte egentlig nu først fra denne tid. Før var det kun en svømme mod bølgerne, en kæmpen mod tunge store søer i mit 34. år begyndte mit rette livsforår. Men foråret har også sine grå dage, sine storme, før det bliver klar, varm sommer. Og de må til for at udvikle, hvad der skal modnes. Alle vores betydeligste dramatiske forfattere er som bekendt pebne ud. Øenslæger, Heiberg, Hertz etc. har været udpebne ikke at tale om fremmede klassikere, for eksempel Molière. Teatret er og var imidlertid den virkeplads, der for enhver dansk forfatter er den mest indbringende. Da jeg stod aldeles uden hjælp og understøttelse, havde jeg søgt at bringe mit talent til virksomhed på denne vej. Jeg havde skrevet de tidligere omtalte operatekster, som blev så strengt bedømte, og forsøgte mig i vilden. Forfatterhonoraret, der dengang ikke var den betydning, hvor til senere Colin med sin tiltræden som direktør fik det bragt, blev dengang næsten, må jeg sige, sat komisk tilbage. Jeg må berøre det. Der er noget, som hedder fakta. De kunne ikke udslettes. Der var en bekendt, dygtig kontormand, som blev gjort til teaterdirektør. Man ventede god orden i tingene, de han var en god regnskabsfører. Man glædede sig også til operans fremgang, og han havde sans for musik, efter de han sang selv i musikalske kredse. Man ventede energiske forandringer, og disse kom også i regulativet for at betale stykkerne. Disses vær var vanskelige at afgøre, det blev nu bestemt, at de skulle betales efter deres længde, skulle afmåles i kvarter. Ved første forestilling stod altså regissøren med uret og opskrev, hvor mange kvarter. Disse adderede sammen, og efter deres sum bestemtes honoraret. Det, der manglede i det sidste kvarterstykke endte tilfald til adret. Og dette er jo meget embedsdygtigt og veludtænkt. En hver af sig selv nærmest det var også tilfældet med mig. Og da jeg trængte højligt til hver skilling, så følte jeg ret tabet i det, min ville skilles og mødes. Der var i to afdelinger med særskilte titler, blev betragtet som to voudeviller, der efter direktionens mening også kunne gives hver for sig. Men man skal ikke tale ondt om sin Øvrighed. Og til Alderdirektionen er den dramatiske digters Øvrighed derimod et par af personalet. Ja, dem vil jeg lade selv tale. Det er ingen sag at få sine arbejder til at gøre lykke, når de første talenter skal forgylde dem, sagde jeg til mig et af de første talenter, der der ikke havde lyst til at give sin rolle. Jeg spiller ikke kale roller, blev jeg mindet om, af en kunstnerinde, jeg vågede at tildele en rolle, hun fandt for haftig. Sig mig en eneste morsom replik, jeg har, tordnede højt på prøven ved et af mine første stykker, en af skuespillerne. Da jeg bedrøvet herovre siden stod jeg i en krog, kom samme stormagt og sagde, tager de dem det så nær? Tror de jeg finder rollen dårlig? Nej, så spillede jeg den ikke. Men jo mindre jeg gør den fra deres hånd, desto større bliver den fra min. Men siger de til nogen, at jeg har sagt det, så siger jeg, at det er løgn. Denne replik sagde kunstneren fortræffelig, uden at tænke på publikum, der nu hører den. Man lærer der af, siger måske, at det er stof for humor, men som ganske ung forfatter tager man det ikke således. Til skibs gælder jo de stærke udtryk under kommandoen ikke bogstaveligt. Således kan man heller ikke tage det på teaterskibet, men det gjorde nu jeg. Men hvorfor gav jeg mig da derhen? Fordi teatret var det sted, hvor det betalte sig bedst at få en dækning frem. Og uden penge kan man ikke leve. Dernæst er scenen en mægtig talerstol, hvorfra, som Karl Bakker siger, der forkyndes for hundrede, hvad der næppe læses af ti. Opfyldt af ideen og handlingen i den lille franske fortælling Les Épave, besluttede jeg at behandle samme dramatisk. Og dertil lige at vise, hvad man så ofte havde ville nægte mig, at jeg dog besad stadighed til med flid at gennemarbejde et stof. Jeg skrev derfor et femagt stykke på rimede vers. Jeg enkelte steder i, på Paludan Møller's måde i lyrisk flugt 3-4 rim. Jeg troede også nok at kunne, som en fugl i lunden, bevæge mig i sproget. Det var et fremmed stof. En rig dramatisk handling lå der i, og min lyrik behangte således med frisk grønt, at det næsten ganske syntes fra min urtegård, og der kan i vers lægges musik. Så i det mindste forsøgte jeg her at underlægge stoffet, sprogets musik, og lade en andens digtning ved denne i ny form omplante på scenen. Jeg følte, at den givende fortælling var gået over i mit åndelige blod, før jeg gav den for scenen. Jeg antog, at man skulle ikke på den måde, som før, da jeg benyttede Walter Scotts romaner, kunne sige, at det kun var tilskåret eller forskåret for scenen. Stykket blev skrevet og læst for flere ældre venner og en fulde mænd, som gav det stort bifald. Et par af de skuespillere, som jeg ønskede skulle optræde i det, hørte mig læse det og fik stor interesse derfor. Især herr Wilhelm Holst, hvem jeg ønskede skulle udføre hovedrollen. Han var en af de scenens kunstnere, som venlig og deltagende kommer i møde, og som jeg skylder at udtale min tak og erkendelse. I Frederik den 6. forgemag udtalte en af vores højere embedsmænd fra Vestindien sig mod stykket, hvis indhold han havde hørt om, at det ikke var af dem, man burde give på et kongeligt teater, da det ville være af skadelig indflydelse på de sorte på vores vestindiske øer. Men det skal heller ikke opføres på de vestindiske øer, svarede man ham. Stykket blev nu indleveret og naturligvis forkastet af Målbæk. Vel var det bekendt nok i publikum, at hvad han opelskede for scenen visnede snart, men hvad han smed som ukrudt hen i gangen, tit blev en blomst for haven. Hans forkastelse havde således ingen skadelig betydning. Det var altid en trøst. Meddirektøren geheime Adler, en mand med smag og billighed, blev mit arbejdes beskytter. Og da der allerede var en særlig gunstig dom om det i publikum, blev det efter nogen talen frem og tilbage bestemt til opførelse. Dog før dets fuldkommende antagelse kom, var en lille scene, lige så karakteristisk som komisk, og som jeg her vil opbevare. Der var en mand meget brav, men ikke æstetiker. Dog hans dom over stykket ville betydeligt gøre udslaget. Han sagde mig, at han mente mig det godt, men havde endnu ikke læst mit stykke, der er så mange, der taler for det, men Moldbæk har skrevet helt ark imod det. Og nu må jeg også sige dem, det er jo skrevet efter en roman. De skriver selv romaner. Hvorfor opfinder de da ikke selv en historie til deres stykke? Dernæst må jeg sige, at et er at skrive romaner, et andet komedier. I dem må der være teater-effekt. Er der nogen i mulatten og nogen, som er ny? Jeg søgte at gå ind i mandens fordringer og idéer og svarede, der er et valg. Ja, det er meget godt, men det har vi i bruden. Er der noget ganske nyt? Der er et slavemarked, sagde jeg. Slavemarked? Det har vi nok ikke. Ja, det er noget. Jeg skal være retfærdig mod dem. Det slavemarked tiltaler mig. Og jeg tror, at dette slavemarked lader det sidste nødvendige ja til mulattens antagelse. To aftener før opførelsen var bestemt, nød jeg den ære at forelæse stykket for daværende prins Christian og Gemalinde, der milde og elskelige modtog mig, og hos hvem jeg fra den tid har modtaget mange beviser på noget og hjertelighed. Dagen kom. Det var den 3. december 1839. Plakaten var udhængt. Hele natten havde jeg uro og i forventning ikke lukket et øje. Folk stod alt i række foran til for at holde billet. Der jost der Fetter gennem gaderne, alvorlige grupper samlede sig. Sørgebudskabet lød, at denne morgen var kong Frederik den 6. død. Fra Amalienborg Slots altan forkyndtes og for Christian den 8. lød et hurra. Byens porte blev lukket. Armeen toges i ed. Frederik den 6. hørte endnu til folkenes patriarkalske tid. Den opvoksede slægt havde endnu ikke mistet en konge, Sorgen og alvoren var stor og stærkt afpræget. I to måneder var alt som i et sørgehus. Først efter den tid åbnedes teatret første gang, og under kong Christian den 8. regering med mit drama Mulatten. Min bog havde jeg tilegnet kongen, der jo alt kendte den, og havde givet den sit bifald. Med mildhed lyttede du til denne sang, om åndens kamp og sejr højt den klinger, du hylder ånden, som fra Gud udsprang, og derfor, konge, dig jeg sangen bringer. Stykket blev godt spillet og modtaget med det mest jublende bifald, men jeg kunne ikke straks rumme glæden derovre. Jeg følte mig kun befriet fra den spænding, hvor I havde gået og lidt. Jeg åndede lettere. Mit stykke modtogs med samme bifald i en række af forestillinger. De fleste stillede dette arbejde højt over alt, hvad jeg nogensinde havde skrevet og mente, at fra nu af begyndte min enlige digterbane. Ingen af mine digte eller improvisatoren, spillemanden osv. havde betydning mod dette værk. Kort, det fik af en stor mængde mennesker en ros. Stor, som jeg kun havde fået ved min første optræden med fodrejsen. Denne og mulatten var indtil da de to første vurderings, hvis nok overvurderingsmomenter i mit digterliv. Stykket blev snart oversat på svensk og opført med bifald på det kongelige teater i Stockholm. Enkelte smilte over entusiasmen. En og anden ville gerne have drejet det over til den lystige side. Digteren Heiberg sagde ironiserende til mig, Når jeg rejser til Sverige, må de være med, for at også jeg kan få lidt sådan hyldest. Jeg synes ikke om spøjen og svaret, rejste over med deres kone, og de vil komme til det meget lettere. Fra Sverige lød kun entusiasme for mulatten, mens herhjemme et par stemmer hævede sig imod den. Stoffet var lånt, hvilket ikke stod nævnt på det trygte titelblad. Tilfældet var skyld heri. Jeg havde skrevet det på manuskriptets sidste blad, men da dramaet selv sluttede et trygt ark, måtte et nyt begyndes for at give denne note. Man spurgte mig fra trykkeriet, om den ikke kunne falde bort. En af vores digtere, jeg rådførte mig med herom, mente, at det var aldeles overflødig, da novellen Lise Pav var meget læst. Heiberg selv havde, da han omdigtede Tix alferne, ikke med et eneste ord omtalt sin rige kilde. På mig tog man nu fat her. Den franske fortælling blev nøjagtigt gennemgået og sammenlignet med stykket. En oversættelse af Lise Pav sendtes til udgiveren af porteføljen med påtrængende forlangende om, at den optoges. Redaktøren lød med det vide. Jeg bad ham naturligvis om at optage den. På scenen vedblev stykket at gøre stor virkning, men kritikken forringede mit arbejdes tildelte værd. Den alt for store ros, jeg havde fået, gjorde mig ømskinnet for den, som jeg anså ubillige dadel. Jeg kunne mindre tåle den end før, og mente, at det ikke var interesse i det skønnes tjeneste, men kun lyst til at ærge mig og at sætte mig som forfatter ned igen i middelmådighedens digtersump. Også i den udkommende nye novelle af forfatteren til en historie, var begejstringen for mulatten gjort latterlig. Ideen om åndens sejr, som jeg havde udtalt der, betragtet som pjat. Det var som bekendt Johan Ludwig Heiberg, der besørgede udgivelsen af disse noveller. Næsten alle antog, at de blev til i hans hus, og at han måtte stå ned i forhold til forfatteren. Vi så, at ved første forestilling af dramaet Magt og List satte Heiberg på plakaten sit navn som forfatter. Men da stykket ikke behagede, trådte han tilbage og erklærede, at det var af forfatteren til en historie, mellem hvis skrifter det også senere er optaget. Det sidehug har var gjort imod mig, optog jeg da, som om det udgik eller i det mindste adopteredes af Heiberg. Mere og mere blev det mig en vidshed, at han slet ikke synes om mig, og jeg tog mig det nær. Jeg, som så gerne sluttede mig til ham, erkendte det dygtige hos ham, og desuden i den omgivelse, jeg levede, ofte førte sammen med ham. Beskeden og med inderlighed nærmede jeg mig ham, der var dagens stjerne hjemme, men jeg følte mig koldt stødt tilbage. Det forkom mig i det mindste så, og da jeg engang var blevet mistænkelig, hvor let sammensætter man da ikke hvert let henkastet umilt ord, ser det med det vrede øjes mikroskop. Måske var jeg den, der gjorde mest uret. Den beundring, min nærmeste omgivelse nærede for Heiberg som digter og smagsdommer, havde naturligvis indvirkning på deres dom over mig. Og jeg var tit nær ved at slippe mig selv i det, jeg troede, så godt som ingen holdt på mig. Det er ikke misundelse og forfængelighed, men det er et sår, der bløder, når ens uvenner stadig citeres og opløftes. Den bestandige pegen på, at jeg ikke havde selv opfundet stoffet, fik mig til at udtænke et, og nu skrev jeg tragedien Mauerpigen, i det jeg håbede ved denne, at bringe alle mig undvilende tunger til tavshed og hævde min plads som dramatisk digter. Det var til lige min plan, at jeg da ved indtægten for dette arbejde, i forening med den lille sum, jeg havde samlet og holdt på af honoraret for mulatten, ville gøre mig det muligt endnu en gang at komme til udlandet. Ja, gøre der en større rejse, ikke blot til Italien, men til Grækenland og Tyrkiet. Min første rejse havde jo mere end alt andet virket til min åndelige udvikling, det var så temmelig blevet erkendt. Jeg følte, at livet og verden var min bedste skole. Jeg var fuld af rejseløst, fuld af stræben efter at tilegne mig mere kendskab til naturen og menneskene. I tanker og følelser var jeg endnu aldeles ung. Heiberg, der var blevet teatersensor, syns ikke om mit nye stykke og i det hele slet ikke om min dramatiske færd. Fru Heiberg, hvem jeg troede at have skrevet rollen for, afslog at spille den. Og jeg vidste, at publikum ikke brød sig om at komme i teatret, når hun ikke optrådte. Honoraret ville altså blive ringe, og jeg kunne ikke udvide min rejse. Jeg udtalte det, tænkte ikke på højere kunsthensyn, hun kunne have. Hun afslog det, og ikke mildt. Dybt såret gik jeg bort og beklagede mig for enkelte. Hvorledes nu denne beklagelse er gengiven, eller en beklagelse mod publikums yndling er en forbrydelse nok fra dette øjeblik i en række af år. Nu tror og håber jeg, at forholdet er anderledes. Bliv Heiberg min angriber. Naturligvis kun i små smæk. Jeg var jo i det danske publikums øjne ham ingen værdig kæmper. Således optog og bar jeg det. Snart fik jeg tydelige tegn på hans uvillige stemning imod mig, hos fru Heiberg derimod aldrig, og har jeg på dette sted udtalt, at jeg en gang var mindre glad ved hende, så er det mig en trang, en pligt her, ikke at misforstås af hende eller af nogen, også at udtale min levende, vedvarende erkendelse, at jeg anser hende for en så udmærket kunstnerinde, at var det danske sprog udbredt som det tyske eller franske, hun ville have et europæisk navn. I tragedien bliver hun ved den forstand og genialitet, hvormed hun opfatter hver rolle, højst interessant. Og i løsbilledet er hun ved sandhed og natur uovertræffelig. Uretten jeg nu på min side eller ej. Et parti var imod mig, publikum ikke for mig. Jeg var i bevidstheden om stadig at overses og behandles ilde. Jeg følte mig krænket. Der mødte flere sammenstødende ubehageligheder. Hjemmet blev mig uhyggelig. Jeg var halvt syg, kunne ikke længere udholde det og overgav mit stykke til sin skæbne. Lidende og nedstemt ilede jeg med at komme bort. I denne stemning skrev jeg til mig og en fortale, der alt for tydeligt viser mit syge sind, og den blev der naturligvis gjort nar af. Satte jeg her ud fra hinanden de æstetiske klikker, vi da havde, der ville være at rulle op for mange mysterier. Jeg måtte fremhæve enkelte personer, der ikke hører offentligheden til skulle jeg gøre dette afsnit mere klart og beskueligt. Mange en i mit sted ville være blevet syg som jeg, eller rasende vred. Det sidste havde nu nok været det fornuftigste. Det bedste var at komme afsted. Mine venner ønskede mig det. Vær ved godt mod og se at komme snart ud af det vrøvl, skrev Torvalsen til mig fra Nysø. Jeg ser dem nok her, før de rejser, hvis ikke, så ses vi i Rom. Min ven, digteren H.P. Holst, skulle også til udlandet. Hans digt, Åh, fædreland, hvad har du tabt, opfyldte alle. Der var i så hjertelige, simple ord sagt, hvad alle føler. Kong Frederik 6.s død var en landesorg, en familiesorg, og det første naturlige, smukke kvad, der udtalte den, greb derfor alle. Holst var øjeblikkets lykkelige digter. Uden vanskelighed, uden attester, dette ikke sagt med bitterhed mod ham, erholdt han rejsestipendium. Hans mange venner i studenterforeningen arrangerede en afskedsfest for ham. Dette gav anledning til, at et par af mine yngre venner samlede en kreds for mig og gav også mig et festmåltid. Det var unge studenter og nogle ældre mænd. Mellem disse var min forlægger, Boghandler Reitsel, konferensråd Kolin, Adam Øenslæger og H.C. Ørsted. Det var lidt solskin i mit mørke, fattige digterliv. Sange af Øenslæger og Hildover blev afsugne, og jeg fandt hjertelighed og venskab her i det, jeg bedrøvede forlod hjemmet. Det var i oktober 1840. Jeg ville for anden gang til Italien og derfra til Grækenland og Konstantinopel. En rejse, jeg på min måde fortalte i en digters bazar. En digters bazar er delt i forskellige afdelinger. Tyskland, Italien, Grækenland osv. På de forskellige steder, såvel som i hjemmet, havde jeg enkelte, jeg følte mig taknemmelig forbundne, og hvis navne særligt knyttede sig til disse egne. En digter er som en fugl. Han giver, hvad han har, den giver en sang. Jeg vil give en sådan til hver af disse kære. Det var en pludselig opstået tanke, født en og alene af taknemmeligt sind. I den samlede udgave af mine skrifter har jeg udeladt alle tidligere dedikationer, og således også de mange i en digters bazar. Uagtet disse, som man vil forstå, havde deres betydning. Ranzau Breitenburg, der havde levet i Italien, elskede dette land og var ved min improvisator blevet mig en velgør og en ven, dedikerede jeg den del af bogen, der handlede om Italien. Den lærte, digteren, minister i Grækenland, Prokers Osten og arkeologen professor Ross i Athen, de to mænd, mellem de mange, som der gjorde mig mit ophold kært, bragtes den afdeling, som omfattede Grækenland. Foran Donaufarten skrev jeg Pianots fyrster, mine venner, Østrigeren Thalberg og Ungaren List foredrager og indvier jeg dette Donau-tema med kystvariationer. Hjemrejsen var bragt den elskværdige forfatterinde til tegninger fra hverdagslivet, frøken Frederika Bremer i Stockholm, og min velgører, konferenceråd Kolins, åndrige datter, fru Ingeborg Drevsen i København, hvis ægte søsterlige sindelag og deltagelse for mig ofte drog mine tanker til hjemmet. Man vil vist nok nu let forstå min tanke med disse dedikationer, men da bogen kom ud, ville man det ikke. Disse tilegnelser dvælede man især ved og havde her et fornyet bevis på forfængelighed. Jeg ville, sagde man, prale med navne og forbindelser, nævne betydelige personer som venner. Bogen blev imidlertid læst, men nogen enig kritik over den kom der ikke. Kun et par dagblade udtalte sig. Man havde i øvrigt mest at anke over, at bogen var for rig. Den bog skulle have udgået i mindre afdelinger, så den langsommere kunne fordøjes, sagde en klog beregnende forfatter til mig. Den ville der anderledes have behaget. Med hensyn til en digters bazar var bladkritikken i København uendelig dum. Man fandt det overspændt og skrækkeligt, at jeg kunne sige, at jeg ved Smyrna havde set da nyet var tændt, den hele blå, runde månekugle. Hvor danske kritikere har sædvanligvis ikke åbent øje for naturen. Selv det højst fornemme måneskrift for litteratur dadlede mig engang, fordi jeg i et digt havde talt om min regnbue ved måneskin. Det skulle også være min fantasi, som drev mig så vidt. Jeg beklagede mig over for Ørsted. En nuværende provst, hvem jeg antager har skrevet kritikken, hørte til og udbrød. Det er også dristigt af dem at skabe sådan en måneregnbue. Jamen, jeg har jo selv set den. Hvor, spurgte han, en aften ude på Vesterbro, svarede jeg. På Vesterbro, lå han højt. Ja, på det teater med pantomimer og trylleri. Mennesket tænkte sig, jeg mente Kassortis teater. Nej, oppe på himlen selv. På vor herres himmel har jeg set den. Og nu tog Ørsted mit parti hvor jeg har måttet høre mig en dumhedsklogskab, mundtlig og på tryk. Jeg alene var søndebukken, hvor man ikke kunne eller ville forstå. Når jeg i en digters bazar ved at skildre Nürnberg sagde, for at bringe afveksling i stilen, var jeg maler, ville jeg tegne denne bro, dette tårn, og derved tog anledning til at give billedet, og derpå for at have ligesom en ny tilknytningstråd vedblivet, men jeg er ikke maler, jeg er digter, og søgte nu mere lyrisk at variere af stilen, så hed det, han er så forfængelig, at han selv fortæller, at han er digter. Der er noget så jammerligt, så pjaltet i slik kritik, at man ikke såres, men føler lyst til, selvom man er det mest fredsomme menneske, at banke sådanne våde hunde, der træder ind i vores stue og lægger sig der på de bedste steder. Det kunne skrives en hel narrenbuch over alt det tåbelige uforskammede, jeg har måtte høre fra min første optræden indtil da. Da Christian den 8. første gang som konge besøgte teatret, opførtes mulatten. Jeg sad i parkettet ved siden af torværelsen, da ved tæppets fald tilviskede mig, kongen hilser ned til dem. Det må være til dem, svarede jeg. Mig kan det umuligt gælde. Jeg så op til den kongelige loge. Kongen hilsede igen, og det var til mig. Men jeg følte, at en mulig misforståelse fra min side ville hos folk skrækkeligt lade det gå ud over mig. Jeg blev derfor rolig siddende og næste dag gik jeg til hans majestæt for at bringe min tak for den usædvanlige nåde, og han spøgte over, at jeg ikke på stedet havde taget imod den. Nogle dage efter skulle på Christiansborg Slot være et stort balparé for alle klasser af samfundet. Jeg havde erholdt indbydelseskort. Hvad skal de der, spurgte mig en af vores ældre videnskabsmænd, i det jeg i hans egen stue talte om denne fest. Hvad skal de på sådan et sted, gentog han. Jeg svarede i spørg, det er jo i den kreds, jeg er mest vel optagen. Men der hører de ikke hjemme, sagde han vred. Der var for mig kun at svare let og lene, som om jeg ikke følte nogen brød derved. Kongen selv har i teatret hilset fra sin loge ned til mig, så jeg kan nok også komme på balparé. Hilset fra sin loge, udbrød han, men det giver dem ikke ret til at trænge dem frem. Men på det bal kommer jo mennesker af den klasse, hvor til jeg hører, tilføjede jeg nu alvorligere. Der kommer studenter. Ja, hvilke, spurgte han. Jeg nævnede en ung student af mandens egen familie. Ja, det tror jeg nok, svarede han da. Det er jo en søn af en etatsråd. Hvad var deres far? Der brændte det mig i blodet. Min far var en håndværksmand, sagde jeg. Jeg har med Gud og ved mig selv skaffet mig den plads, jeg nu har. Og det troede jeg, at de måtte agte. Der bliver aldrig siden gjort mig nogen undskyldning for det sagte. Kun et par måneder efter, at Improvisatoren 1835 udkom, fulgte det første hæfte eventyr, der ikke blev stort anset. Ja, som sagt, man beklagede den også, at en forfatter, der nylig havde gjort et slags fremskridt i Improvisatoren, straks igen sank tilbage og kom med noget så barnagtigt som disse eventyr. Her hvor jeg vist nok fortjente ros, erkendelse og opmundring, i det min produktivitet brød frem i en ny retning, fik jeg kun dadel. Flere af mine venner, hvis dom jeg satte pris på, rådede mig også aldeles fra at skrive eventyr. Man sagde almindeligt, at jeg ikke havde talent derfor, og at det ikke var noget for vor tid. Andre mente, at ville jeg forsøge mig deri, burde jeg studere de franske eventyrmønstre. Månedskrift for litteratur omtalte aldeles ikke mine eventyr og har aldrig nogensinde gjort det. Tidskriftet Nora for kritik og antikritik, redigeret og udgivet af Johan Nikolaj Høst, var 1836 det eneste, som gav en anmeldelse, der nu lyder ganske morsom, men dengang naturligvis bedrøvede mig. Anmelderen siger, at disse eventyr ville kunne more børn, men det er så langt fra, at disse deri vil kunne finde nogen opbyggelse, at anmelderen end ikke tør indestå for denne læsnings uskadelighed. I det mindste vil vist ingen påstå, at barnets takt for sømmelighed skærpes, når det læser om en prinsesse, der sovende rider på en hunds ryg hen til en soldat, som kysser hende, hvorefter hun selv lysvågen fortæller denne smukke tildragelse som en underlig drøm videre. Eventyret prinsessen på ærten finder anmelderen savner saltet, og det forekommer ham, ikke blot udelikat, men en og uforsvarligt, for så vidt barnet der kan indsuge den falske forestilling, at så høj en dame altid må være for skrækkelig Anmelderen slutter med det ønske, at forfatteren ikke fremdeles vil spille sin tid på at skrive eventyr for børn. Disse påtrængte sig mig imidlertid så levende, at jeg ikke kunne opgive det, jeg havde det først udkommende hæfte, ligesom Museus, men på min måde givet gamle eventyr, hvilket jeg havde hørt som barn. Den tone, hvor i de endnu klang for mig, var mig den naturligste, men jeg vidste nok, at den lærte kritik ville dadle det sprog. For altså at stille læseren på et standpunkt, kaldte jeg dem eventyr fortalte for børn, uagtet min mening var, at de skulle både være for børn og for ældre. Det første hæfte sluttedes med et originalt Lille Idas blomster. Dette havde man mindst at udsætte på, uagtet det dog er temmelig beslægtet med Hoffmann og har allerede også sin rod i fodrejsen. Min lyst og trang til at skrive eventyr tog til. Jeg kunne ikke lade det være. Det lille glemt venlighed, enkelte, viste og nævnte selvopfundne eventyr fik mig til at forsøge mine kræfter i således at digte flere. Året efter udkom et nyt lille hæfte og snart et tredje, hvor I nu var det største af de opfundne, nemlig den lille havfrue. Ved dette eventyr især blev opmærksomheden vagt. Denne tiltog ved de følgende hæfter. Hver juletid udkom et, og snart hørte det næsten til, at på et juletræ måtte mine eventyr ikke savnes. Herr Fister og Jomfru Jørgen Jørgensen gjorde en også forsøg på at fortælle enkelte af eventyrene fra teatret. Det var noget nyt, og en afveksling for de til overmættelse hørte deklamationsnumre. Det tog sig ud og blev især i den senere tid særdeles vel optaget, derimod ikke straks. En af Tysklands betydeligste æstetikere talte engang med mig om disse fortællinger fra scenen og skattede det højt, i det han hos tilføjede, at det danske publikum måtte være et meget dannet, smagfuldt publikum, som således kunne nyde kernen uden alt skald. Jeg kunne have svaret, men gjorde det ikke. Det er næppe eventyrene, man giver bifald, men den kunst, kunstner eller kunstner ene, der fortæller dem. For at stille læserne på deres rette sted, havde jeg som sagt betitlet de første hæfter Eventyr fortalte for børn. Jeg havde sat mine småfortællinger på papiret ganske i det sprog med de udtryk, i hvilket jeg selv mundtligt havde fortalt dem for de små, og var kommet til den erkendelse, at de mest forskellige aldre gik ind herpå. Børnene morede sig mest ved, hvad jeg vil kalde stafacen. Den ældre interesserede sig derimod ved den dybere idé. Eventyrene blev en læsning for børn og voksne, hvilket jeg tror i vor tid er opgaven for den, der vil skrive eventyr. De begyndte at finde åbne døre og åbne hjerter. Og nu udslettede jeg fortalte for børn og lod følge tre hæfter nye eventyr, hvilket jeg alle selv havde opfundet, og som blev optagende hjemme med al erkendelse. Jeg kunne ikke ønske en større og følte ordentlig angst derved. En frygt for ikke at kunne ved et nyt hæfte hævde en så opmuntrende dom. Det var Fædrelandet, der først af alle danske blade og skrifter gav mig en hædrende, erkendende anmeldelse. Da første hæfte af nye eventyr med den grimme Elling, Nattergalen etc. udkom. Det var Fædrelandet, som senere omtalte udlandets store velvilje for disse mine digtninger. Således meddelte det 1846 i det londonske blad The Athenium, der er bekendt for upartiskheden af sine kritikker over engelske skrifter, anmeldes oversættelsen af Andersens eventyr på følgende måde. Skønt det vel ville synes en grille, kunne vi dog nok forsvare den påstand, at den mest passende form for en anmeldelse af dette værk ville være en alfemelodi, sådan som Weber digtede for havfruerne i hans operon, eller som list improviserende kan viske i en mild begejstret stemning. En almindelig site anmeldelse er for firkantet, for skarp, for ugraciøs til at indbyde fintfølende læsere til blade, der er så fulde af fortryllelse som disse. Kan verden blive gammel? Kan digteren, som nogen klager over, være udartet til et måneskinsvæsen, der spilder sin tid med at rode i forfædrenes grave efter deres skjulte rigdomme, når skatte, der er så udsøgte som disse, endnu fra tid til anden kommer frem for dagens lys. Og så videre. Hvilken modsætning mellem den første dom hjemme og den første dom ude. Det var den åndfulde P.L. Møller, som her i Danmark varmt og levende udtalte sig om eventyrene. Jeg var så godt som den eneste, der på den tid vågede på tryk at udtale sig rosende over mig som digter. I dansk Pantheon, til han skrev de fleste biografier, stillede han mig højt og hæderlig. Men hans dom i det hele og over mig var ikke dengang stort respekteret. Man var ham imod, da han i mange anskuelser slet ikke fulgte øjeblikkets strømning. I midlertid, det var en offentlig stemme for og ikke imod. Og mine eventyr taltes godt hjemme og ude, og derved efterhånden vandt jeg kraft til at modstå de krænkelser, der kunne komme. Jeg havde fået fast fod. Der strømmede et videre kvægende solskin ind i mit hjerte. Jeg følte mod og glæde, opfyldtes af en levende trang efter endnu mere at udvikle mig i denne retning, trænge ind i eventyrets natur, end mere at lægge mærke til den rige kilde i naturen, jeg havde at øse af, og man vil vist, følger man den orden, hvor i mine eventyr er skrevne, føle en fremadskriden, se en mere klar fremtrædende idé, en større mådehold i at benytte midlerne, og om jeg tør sige det, mere sundhed og naturfriskhed. Som når man skridt for skridt hugger sig en vej op ad en stejl klippe, havde jeg i hjemmet fra en side hugget mig fremad, og så mig nu indrømmet og erkendt en bestemt sikker plads i mit fædrelands litteratur. Denne erkendelse og mildhed hjemme udrettede mere hos mig end al hård skånsløs kritik. Inden i mig selv blev det klar dag, der kom en ro, en erkendelse af, at alt, selv det bedre i livet, havde været nødvendigt for mig til min uddannelse og lykke. En dag i hotellet i København, hvor jeg boede, så jeg på tavlen antegnet mellem fremmede fra Sverige, Jenny Lind. Jeg vidste allerede dengang, at hun var Stockholms første sangerinde. Jeg havde samme år været i nabolandet, nyt hæder og velvilje. Jeg troede, at det ikke var upassende at gøre den unge kunstner inde i min opvartning. Hun var dengang uden for Sverige aldeles ubekendt. Ja, jeg tør tro, at selv i København kun meget få kendte hendes navn. Hun modtog mig høfligt, men dog fremmed, næsten koldt. Hun var, sagde hun, på rejsen i den sydlige del af Sverige med sin far taget et par dage herover til København for at se denne stad. Vi skiltes igen fremmede for hinanden, og jeg havde indtrykket af en ganske almindelig personlighed, der snart igen udslættedes. I efteråret 1843 kom Jenny Lind igen til København. Min ven, balletmester Bournonville, hvis elskværdige kone er en svensk præstedatter og veninde til Jenny Lind, fortalte mig, at denne var her i byen. At hun venligt erindrede sig mig, at hun nu havde læst mine skrifter. Det ville fornøje hende at se mig. Han bad mig at følge med sig til hende, og da med ham anvendte min overtagelse til, at hun gav nogle gæsteroller på det kongelige teater. Jeg ville, sagde han, blive ganske henrygt ved hendes sang. Vi kom op til Jenny Lind, og ikke som en fremmed blev jeg nu modtaget, Hjerteligt dragte hun mig i hånden, talte om mine skrifter og om Frederika Bremer, også hendes deltagende veninde. Talen kom snart på optrædelse i København, og Jenny Lind ytrede en stor angst derfor. Uden for Sverige har jeg endnu aldrig sunget, sagde hun. I mit hjem er de alle så milde og gode mod mig, og om jeg nu optrådte i København og blev peben ud, jeg tør ikke. Jeg sagde, at jeg naturligvis ikke kunne dømme om hendes sang den jeg aldrig havde hørt, vidste heller ikke, hvorledes hendes dramatiske fremstilling var, men det var jeg forvisset om, at således som for øjeblikket stemningen var i København, ville hun med en nogenlunde stemme og lidt dramatisk spil gøre lykke. Jeg troede, at hun tog at det. Bournonville's overtagelse bragte københavnerne en af de største nydelser, de havde erholdt. Jenny Lind trådte op som Alice i Rødbærg. Det var en åbenbarelse i kunstens rige. Den ungdomsfriske, dejlige stemme trængte til ærlige hjerter. Her var sandhed og natur. Alt fik betydning og klarhed. I en koncert sang Jenny Lind sine svenske sange. Det var noget så ejendomligt, så henrivende. Man tænkte ikke på koncertsalen. Folkemelodierne øvede deres magt, frembående af så ren kvindelighed med geniets udødelige præg der var stor henrykkelse i København. At mange fornemme kredse forsømte Jenny Lind for at besøge italienerne, der var i mode, og ikke gik til hende, da ingen berømmelse endnu havde, var jo ganske menneskeligt. Men stor begejstring vagte hun dog hos alle, som hørte hende. Jenny Lind blev den første kunstnerinde, hvem de danske studenter bragte en serenade. Fra hotellet flyttede hun hjem til Vils, hvor hun som en kær slægtning og veninde levede i familien. Med denne var hun en eftermiddag fuldt ud til instruktør Nielsens, der dengang boede i Frederiksberg Allé, og her i den dæmrende aften overraskedes hun ved fakkelskær og sange. En af dem var af F.L. Højt og en af mig. Hun udtalte sin tak ved at og synge et par af sine sange, og jeg så hende der skynde sig hen i den mørkeste krog og græde sit hjerte ud. Ja, ja, sagde hun. Jeg skal arbejde, jeg skal stræbe. Jeg skal blive dygtigere, end jeg er til jeg er der kommer til København. På scenen var hun den store kunstnerinde, der overstrålede hele sin omgivelse. Hjemme i sin stue en bly ung pige med hele barnets sind og fremhed. Hendes optrædelse i København gjorde epoke i vores operas historie. Hendes optræden og personlighed viste mig kunsten i sin hellighed. Jeg havde set en af dens vestaler. Hun rejste til Stockholm, og derfra skrev kort efter Frederik Bremer til mig om hende. Som kunstnerinde er vi fuldkomt enige om Jenny Lind. Hun står så højt, som nogle kunstner inde i vor tid kan stå, men de kender hende dog ikke nok i hendes hele betydning. Tal med hende om hendes kunst, og de skal forstå hendes forstand. Se hendes ansigt stråle af begejstring. Tal dernæst med hende om Gud og religionens hellighed, og de skal se tårer i de uskyldige øjne. Hun er stor som kunstnerinde, men endnu større som menneske. Året efter var jeg i Berlin. En dag, da komponisten Meyerbeer besøgte mig, kom vi til at tale om Jenny Lind. Han havde hørt hende synge de svenske sange og var forbavset derved. Men hvorledes spiller hun? Hvorledes siger hun en replik, spurgte han mig. Og jeg udtalte min henrykkelse, fortalte ham et par træk af hendes Alice. Og han sagde mig, at det måske var muligt, at han fik hende til Berlin, men at sagen endnu stod under forhandling. Det er bekendt nok, at hun optrådte der for bagside og henrykkede alle, vandt i Tyskland først et europæisk navn. I efteråret 1845 kom hun igen til København, og entusiasmen var utrolig og almindelig. Rygtets glorie gør jo, at geniet bliver anskueligt for alle, Folk bivuakerede formligt uden for teatret for at få en enkelt billet. Noget, som gentog sig i siden gennem Europas og Amerikas steder. Jenny Lind trådte op hos os, og forekom selv hendes tidligere beundrere endnu større end før, til man fik lejlighed til at se hende i flere og højst forskellige partier. Hendes norma er plastisk. Hver stilling kunne være den skønneste model for en billedhugger, hvad der kunne synes et dybt tænkt studium er her øjeblikkets indskydelse, og ikke det studerede for spejlet. Altid nyt og altid sandt. Jeg har set Malibran, Grisi, Madame Schrøder de Vrient, Norma, og i hvor genial og gribende en vidste at fremstille samme, Jenny Linds har dog mest fyldt og henrevet mig. Hendes opfattning forekommer mig gribende og sand. Norma er ingen rasende italiener inde, hun er den krænkede kvinde. Kvinden, der har hjerte til at opoffre sig for en uskyldig medbejlerinde. Kvinden, hos hvem i øjeblikkets hæftighed tanken kan opstå at dræbe en troløs elskers børn, men når hun ser de uskyldige ind i øjet, er afvæbnet. Norma, du hellige præst inde, synger koret, og dette hellige præst har Jenny Lind opfattet og viser os i sangen Casta Diva. I København udførte Jenny Lind alle sine partier på svensk. De øvrige syngende gav deres på dansk, og de to beslægtede sprog smeltede smukt sammen, der føltes intet som forstyrret. Selv i regimentets datter, hvor der er meget en dialog, fik det svenske noget karakteristisk, noget yndigt klædeligt. Og hvilket spil. Ja, ordet selv er en modsigelse. Det var natur. Noget mere sandt er aldrig gået over en scene. Hun viser os ganske det ægte naturbarn opvokset i lejren. Dog den medfødte øne, den medfødte adel, går gennem hver bevægelse. Regimentets datter og søvngængersken er vist nok Jenny Linds uovertræffeligste partier. Ingen anden ville i disse kun stilles ved siden af hende. Man lærer, man græder, man har godt der af, som er en kirkegang. Man bliver et bedre menneske, man føler, at Gud er i kunsten. Og hvor Gud står ansigt til ansigt for os, der er en hellig kirke. I århundreder, sagde Mendelssohn til mig om Jenny Lind, fødtes ikke en personlighed som hendes. Og hans ord er min overbevisning. Man føler ved hendes fremtrædelse på scenen, at den hellige drik rækkes os i et rent kar. Hun ville være en fremstiller inde for min valgborg, udbrød øens lærer med lysende øjne, og skrev et smukt, dybt digt til hende. Torvalsen erkendte geniets glorie hos hende alt ved første optræden, og da jeg i parkette dengang præsenterede dem for hinanden, bøjede han sig ned og kyssede hendes hånd. Hun blev som et blod og ville kysse hans igen, og jeg stod forskrækket, da jeg kendte publikum. Det har mere kritik end gemyt. Intet kan udslette Jenny Linds storhed på scenen uden hendes egen personlighed hjemme. Et klogt, et barnligt sind øvede her sin forunderlige magt. Hun var lykkelig ved ikke længere ligesom at tilhøre verden. Et fredeligt ensom hjem var dengang hendes tankers mål, og dog elskende med hele sin sjæl kunsten, følte hun sin mission i den og var beredt at følge den. Et ædelt fremt sind som hendes bliver ikke fordærvet ved hyldest. En gang hørte jeg hende udtale følelsen af sit talent og glæden over det. Det var under dette hendes sidste ophold i København. Næsten hver aften optrådte hun i opera eller koncerter. Hver time var optaget. Der hørte hun om foreningen til forsømte børns frelse, dens virken og fremgang. Midlerne var der endnu meget ringe. Jeg var en af dem, der talte med hende derom. Men har jeg da ikke en fri aften, sagde hun. Lad mig give en forestilling til indtægt for disse børn. Men så vil vi have dobbelte priser. Det var noget, hun dengang ellers holdt strengt på, der ikke måtte ske, når hun her sang. En forestilling blev givet, hun gav senere af Jægerbruden og af Lucia de Lammermor. Den sidste især var noget så mægtigt gribende, at selv Walter Scott næppe i sin tanke har set et skønnere og mere tro billede af den ulykkelige Lucia. En betydelig indtægt kom der ved denne forestilling. Jeg nævnede hende denne sum, sagde hende, at ved den var nu et par år de stakkels børn hjulpne. Der lyste hendes ansigt. Tårerne stod i hendes øjne. Det er dog dejligt, at jeg således kan synge, udbrød hun. Men brors hele sind skattede jeg hende, var lykkelig ved at kende og forstå en sådan sjæl. Under hele hendes ophold her så jeg hende daglig. Hun var i Bornovils hus, og der kom jeg min meste tid. Før sin afrejse gav hun i Hotel Royal en stor middagsfest, hvor til alle, som havde, hvad hun kaldte, gjort hende tjenester, var indbudne, og jeg tror, alle på mig nær fik en lille erindring om hende. Bournonville overrakte hun et sølvbæger med indskriften til balletmester Bournonville, der har vist sig som en fader imod mig, i Danmark, mit andet fædreland. I de takseelsens ord, hvor vil udtalte, lød det, at nu ville alle danske være hans børn for at blive Jenny Linds broder. Det bliver mig for mange, svarede hun spøgende. Jeg vil så hellere vælge en for dem alle som broder. Vil de, Andersen, være min broder? Og hun nærmede sig mig, klinkede med det fulde champagneglas, og broderens skål blev drukket. Hun forlod København. Brevduen fløj stunder mellem os. Hun var mig uendelig kær, og vi mødtes igen, som de følgende blade vil fortælle. I Tyskland og England så vi hinanden. Der kunne skrives om en digtning, en hjertets bog, jeg mener mit, og det tør jeg udsige, at ved Jenny Lind har jeg først forstået kunstens hellighed. Ved hende har jeg lært, at man må glemme sig selv i det højere tjeneste. Ingen bøger, ingen personer har bedre og mere forædelende for en tid virket ind på mig som digter end Jenny Lind. Og det er derfor naturligt, at jeg så længe og levende må dvæle ved erindringen om hende. Juleaften 1846. Netop den aften, jeg med barnets sind ser i festglans, hvor det hører til at jeg må se juletræet, glæde mig over børnenes glæde, se de ældre blive børn igen. Netop denne aften, som jeg siden hørte at de mange, der gæstfrit og gerne så mig, enhver troede, at jeg for længst havde taget indbydelse, hvor jeg helst ville være, sad jeg ganske alene i min stue i hotellet og tænkte på hjemmet i København. Jenny Lind var i Berlin. Meyerbeer havde, som han tidligere udtalte for mig, sat igen, at hun var optrådt her. Hyldet og beundret lød alt hendes ros. Ikke blot kunstnerindens, men kvindens. Begge i en forenet vagt en begejstring, en entusiasme, så teatret formelig består medes, når hun sang. I alle byer, på alle steder, hvor jeg kom, taltes om hende. Dog denne tale behøvedes ikke. Hun var dybt i min tanke. Og det havde længe været min dejligste fantasi, at tænke mig juleaften tilbragt hos hende. Jeg var forvisset om, jeg var jeg på den tid i Berlin, skulle jeg denne festaften være i hendes selskab. Det var mig en sådan fix overbevisning, at jeg afslog indbydelse af vennerne i Berlin, og da så aftenen kom, var jeg ikke indbudt af Jenny Lind, og sad ganske ensom i hotellet, følte mig så forladt. Åbnede vinduet, så op i stjernehimlen, den var mit juletræ. Jeg var så blød i sindet, andre ville måske kalde det sentimental, de kender navnet, jeg kender stemningen. Morgen derpå var jeg ærgerlig. Barnagtig ærgerlig over min spildte juleaften, og jeg sagde Jenny i Lind, hvor trist jeg havde tilbragt den. Jeg troede, de var hos prinser og prinsesser, sagde hun. Der fortalte jeg hende, at jeg havde afslået alle indbydelser for at være hos hende, og at det havde jeg just glædet mig til i lang, lang tid. Ja, netop derfor var jeg i julen kommet til Berlin. Hm kind, sagde hun smilende, strøg sin hånd hen over min pande, lo af mig og sagde, det faldt mig aldrig ind. Jeg var uden buden ud, men nu må vi gøre juleaften om. Nu skal jeg lade træet tænde for barnet. Nytårsaften står juletræet hos mig. Og netop årets sidste aften stod for mig alene hos hende et lille træ med lys og stads. Jenny Lind, hendes ledsager inde, og jeg var hele kredsen. Vi tre børn fra Norden var samlet sylvesteraften. Jeg var barnet, for hvem juletræet var tændt. Det var som børns lejen kom fremmede. Vi fik alle anretninger som ved et stort selskab. Te, is og endelig aftensbord. Jenny Lind gav en stor arie og et par svenske sange. Det var en ganske festlig sorej, og jeg fik alle juletræets foræringer. Vores stille festlige aften rygtedes og blev omtalt i aviserne. De to børn fra Norden, Jenny Lind og Andersen, begge under juletræet stod der omtrent. I de senere år er det så ofte blevet sagt mig, at til sidst må tro dig på, at når jeg selv foredrager mine eventyr, kommer disse i deres bedste lys. Jo større forsamling jeg står for, des bedre lykkes oplæsningen, og dog går jeg altid til en sådan med en utrolig angst, i den første tid havde jeg forud en søvnløs nat, og når aftenen kom, var jeg som i feber. Det er ikke den enkelte, selv den betydeligste mand, som tilhører, der vækker denne angst. Nej, det er mængden, massen. Den ligesom omtoger og betager mig. Og dog er jeg altid blevet modtaget med glæde og lydelig taksigelse. I de sidste år havde København dannet sig en arbejderforening tidligere end den nu bestående. To af de mænd, som særligt interesserede sig for ved foredrag og oplæsninger af almennyttig art at virke her, var lægen, professor Dr. Hornemann og redaktør Bille. De henvendte sig til mig om at læse i foreningen nogle af mine eventyr. Det var på en uhyggelig bevæget tid i København. Der strømmede langt flere folk til, end der var plads i den store sal. Udenfor trængte mængden sig op til vinduerne og forlangte disse åbnede. Det var for et nervøst, frygtsomt gemyt ganske overvældende dog så snart jeg stod på talerstolen forsvandt al frygt. Jeg indledte med følgende ord, som hvis dengang var nødvendige. Mellem de lærerige foredrag, som er holdt i arbejderforeningen, er der et, som man har troet ikke burde savnes, og det er et fra digtekunsten. Den kunst, der åbner vores øjne og vores hjerte for det skønne, det sande og det gode. I England, i den kongelige marine, er der gennem alt togværket, i småt og stort en rød tråd, der antyder, at det tilhører kronen. Gennem alle menneskers liv og levnet går også en tråd, en usynlig tråd, der viser, at vi tilhører Gud. At finde denne tråd i småt og stort, i hvor der er liv og i alt uden om os, det skal digtekunsten hjælpe os til, og den kommer i mange skikkelser. Holberg lod den komme i sine komedier, viste os sin tids mennesker med deres skrøbeligheder og morsomheder, og det kunne vi lære meget af. I de ældste tider virkede digtekunsten mest ved, hvad man kalder eventyr. Selv Bibelen har indklædt sandheder og om i, hvad vi kalder parabler og lignelser. Nu ved vi alle sammen, at lignelsen ikke skal tages lige efter ordene, men efter betydningen, der er lagt i disse. Efter den usynlige tråd, som også løber der. Vi ved, at når vi hører eko fra muren, fra mark og højder, så er det ikke muren, ikke mark og højder som taler, men en genklang af os selv. Og således skal man også i eventyret, i lignelsen, se at finde sig selv. Finde den betydning, lærdom og glæde, vi kunne få ud, der er. Således stiller sig i digtekunsten ved siden af videnskaben og åbner vort øje for det skønne, sande og gode. Derfor læser vi nu her et par eventyr. Og jeg læste. Og blev fuldt med opmærksomhed. Enkelte naive, hjertefulde udbrud hørtes. Jeg var glad og tilfreds ved at have læst. Senere holdt jeg endnu et par foredrag, og andre forfattere fulgte mit eksempel. I 1860 stiftedes til større virksomhed den nuværende arbejderforening, hvor jeg jævnlig alle vintre har læst og mødt stor hjertelig deltagelse og påskyndelse. Flere af vores danske digtere og forfattere, ligesom de mest betydende skuespillere, har der foredraget digte og dramatiske værker. Ved en af de årlige fester på foreningens stiftelsesdag, hvor til jeg var indbudt, udbragtes en varm følt skål for den danske scenes prydelse, nu afdøde Michael Vie. Han blev nævnet som den første, der havde brudt isen, den første, der havde bragt poesiens gaver til Arbejderforeningen, og da han havde lagt vejen, fulgte alle vi andre. I Arbejderforeningen af 1860 havde vist nok her Vie været den første, som foredrog, jeg tror, et digt af øenslærer, men år forud, da første gang arbejderklassen samledes i foreningen, var jeg i 1858 den, som brød isen, og det er en ære, jeg ikke vil give slip på. I studenterforeningen havde jeg som ung student læst mine første eventyr. Åringer var hengået siden. Nu, 1858, læste jeg igen, og blev så hjerteligt modtaget, så glad hilset, at til visse og min frygt for at læse op for en stor kreds vel ikke hævedes, jeg dog her og hos arbejderne følte og forstod, at jeg læste for unge varme hjerter, natursunde mennesker, der gjorde de overståede aftener til henfarende smukke festøjeblikke. I de sidste åringer udkom ved juletid eller tidligt på foråret et lille hæfte eventyr, på hvis gule omslag prangede billedet af storken, som kommer flyvende med foråret på sin ryg. Det sidst udkommende hæfte indeholdt det større eventyr, Dønkongens datter. Herom skrev Ingemann, kære ven, de er et lykkeligt menneske. Når de rager i en regnesten, finder de straks perler, og nu har de jo fundet en edelsten i dønnet. Det er en velgørende fantasus, der således holder os roser for næserne, hvor det stinker værst i verden, og viser os en kongelig herlighed og en smuk prinsesse i dønnet. At hun er smuk, har jeg allerede hørt af andre. Det skal fornøje mig at se hende efter den storvask og de seks skyldninger, de har foretaget med hende. Jeg har så meget en kærlighed til hendes ældre søskende, og så meget en tillid til hendes afvasker smag og fine æstetiske lugt, at jeg er vidst på, der hverken ved hende eller det halve kongerige, hun sagtens medbringer, klæber mindste plet fra hendes kongelige faders helstat. Med vor egen helstat er det jo døden. Gid nu deres prinsesse kunne vise os, hvad godt og skønt, der kan komme ud af et sådan drige. Lykke og velsignelse til det livsår, de har begyndt. Det er måske inkonsekvent, men hvor høj pris jeg indsætter på, at man er født, som betingelsen for alt liv og begyndelsen på det, der er ved at leve, forbryder jeg mig dog ikke meget om fødselsdagen. Den 2. april huskede vi desuagtet på, også med hensyn til den fredelige 2. aprils held på Stokkerøkken, som jo er vignet på deres eventyr og historier. Dannebrugsmands korset var nær kommet den dag. Den påskyndelse fandt vi køn og i sin orden. Hjerteligst hilsen fra os begge. Min fødselsdag den 2. april fyldte min stue med duftende blomster, billeder og bøger. Hos de kære venner Melchors. Lød sang og tale. Ude skinnede Inde i mit hjerte skinnede den. Jeg så tilbage over de henrundende år. Hvor meget en lykke var ikke forundt mig. Men altid løfter sig en angst. Jeg må tænke på det gamle savn om guderne, der kunne blive misundelige på menneskene, som bares for højt af lykken og derfor styrtede dem. Dog det var i hedensk tid. Nu lever vi i den kristne tid. Gud er kærlighed. Sidst i november modtog jeg i København en skrivelse fra kommunalbestyrelsen i Odense, dateret den 23. november 1867. I det Odense kommunalbestyrelse herved har den ære at meddele deres højvelborgenhed, At vi har valgt dem til æresborgere i deres fødeby, tillader vi os at indbyde dem til at samles med os her i Odense, fredag den 6. december førstkommende, på hvilken dag vi ønsker at overrække dem det i denne anledning udfærdigede borgerbrev. Derefter fulgte underskrifterne. Jeg svarede derpå. I aftes modtog jeg den ærede kommunalbestyrelses skrivelse og iler med at bringe min dybfølte tak. Min fødeby forunder mig ved dem, mine herrer, en erkendelse, en hæder, så stor, som jeg aldrig tog at drømme den. Det er i år 48 år siden, at jeg som en fattig dreng forlod min fødeby, og nu, rig på lykkelige erindringer, optages jeg i den som et kært barn i sit fædrehus. De ville forstå mine følelser. Jeg løftes, ikke op i forfængelighed, men i tak til Gud, for de prøvelsens tunge timer og de mange velsignelsens dage, han forundte mig. Modtag mit hele hjertes tak. Jeg glæder mig til på den bestemte dag, den 6. december, om Gud forunder mig i sundhed, at samles med mine edle venner i den kære fødeby. Deres taknemmelige er bødige H.C. Andersen. Den 4. december kom jeg til Odense. Været havde været koldt og stormfuldt. Jeg var stærkt forkølet og led af ternpine. Nu skinnede solen. Det var blevet stille dejligt vejr. Biskop Engelstoft tog imod mig på Banegården og førte mig til mit hjem hos sig i Bispegården ved Odense Å, som jeg har fortalt om i eventyret Klokkedybet. Flere af byens embedsmænd var indbudte til middag. Har var livligt, hjerteligt og godt. Nu kom den betydningsfulde 6. december, mit livs skønneste fest. Jeg kunne ikke sove om natten. Jeg var betaget, sjældent og læmeligt. Jeg følte smerter i brystet og i tænderne. Det var som skulle jeg huskes på. Du er i al din herlighed et forkrænkelsens barn. En orm i støvet. Og jeg følte det ikke blot ved lægemsmerter, men i sjæle ydmyghed. Hvor skulle og burde jeg have nyt min utrolige lykke? Jeg kunne det ikke. Jeg bævede i den. Jeg hørte om morgenen den 6. december, at byen var festlig smykket, at alle skolerne havde frihed, fordi det var min fest. Jeg følte mig så betaget, ydmyget og ringe, som stod jeg for min Gud. Det lyste ind i mig hver svaghed, fejl og synd i tanke, ord og gerning. Alt sprang forunderligt klart frem i min sjæl, som var det dommens dag, og det var hæderens dag. Gud har fornummet, hvor ringe jeg følte mig, da menneskene således løftede og hedrede mig. Op ad formiddagen kom politimesteren Etatrød Kok og borgmester morjer og afhentede mig til rådhuset for der at modtage mit æresborgerbrev. Næsten fra alle huse i gaden, hvor vi kørte, vejede Dannebro. Der var en folkestimmel fra byen, fra landet, borgere og landboere. Jeg hørte hurraråb, hørte foran rådhuset musik. Borgerkoret paraderede, og der blev spillet melodierne til mine sange, Gore, og der elsker jeg, Danmark, mit fædreland. Jeg var overvældet, og man vil forstå, at jeg sagde og måtte sige til mine to hædrende ledsagere, hvor den må være til mode, som kører til retterstedet. Jeg tror, at jeg har hans fornemmelse. Salen var opfyldt med festeklædte damer og embedsmænd i uniform og nat, borgere og bønder, så jeg. Fyns Avis gav samme dagens skildring af festlighederne så lydende. I formiddags kl. 10 overragtes digteren H.C. Andersen på byens rådhus, diplomet som æresborger i Odense. Byrådet, fra hvem ideen er udgået, afhentede ved tre herrer af sin midte, hædersmanden fra Bispegården, hvor han bor under sit ophold hersteds. Foran rådhuset var politikordet opstillet, hvis musik spillede i Danmark er jeg født. De øvrige medlemmer af byrådet modtog digteren ved indgangen til salen, hvorpå han af borgmesteren førtes ind. I den med flag, blomster og hans egen byste udsmykkede sal, hvor damerne rejste sig ved hans indtrædelse. Borgmesteren, just de morger, udtalte på rådets vegne, i hvilken anledning man her var samlet, bevidnede digteren de højagtelses- og taknemmelighedsfølelser, som det danske folk i almindelighed, men Odense bys indbyggere i særdeleshed nærer for den mand, da hvis sine eventyr, sange og historier har glædet og styrket gamle og unge, så vil de fredens som krigens dage samt bragt Danmarks navn med hæder og berømmelse til fjerne lande. Han overrakte diplomet med ønsker om, at digteren endnu i mange år må få åndes kraft til at forøge de skatte, hvormed han har beriget den danske litteratur. Et kraftigt nifoldigt hurra for æresborgeren vidnede om, at dette ønske fandt anklang hos alle. I sit svar udtalte digteren sig omtrent således. Den store æresbevisning, som min fødeby by forunder mig, overvælder og løfter mig. Jeg må tænke på øenslæres Aladdin, som, da han ved den forunderlige lampe havde rejst sit herlige slot, trådte hen til vinduet og sagde, dernede gik jeg som en fattig dreng. Også mig har Gud forundt en sådan åndens lampe poesien og når den lyste ud over landene, og når man der glædede sig ved den og gav den erkendelse, sagde, at den lyste fra Danmark, der bankede mit hjerte i glæde. Jeg vidste, at jeg i havde deltagende venner, og til visse i den by, hvor min vugge stod. Og denne giver mig på denne dag et så hædrende bevis for sin deltagelse, for under mig en ære så overvældende stor, at jeg dybt bevæget kun kan sige dem min hjertelige tak. Nær var jeg ved at tegne, overvældet af det hele. Først på tilbagevejen til Bispegården havde jeg øje for de venlige ansigter, som hilsede mig. Jeg fornam mængdens jubel. Jeg så de vejende flag. Men i mit hjerte knugede den tanke. Hvad siger vel folk rundt om i landet til, at en sådan fest forundes mig? Hvorledes vil bladene omtale den? Jeg følte, at jeg nok kunne bære hver udtalelse af, at det var for stort, hvad der forundtes mig, men jeg ville ikke kunne bære, at der udtaltes en ugunstig eller umild dom over min fødeby, fordi den således hædrede mig. Det var derfor, jeg tilstår det, en uendelig glæde for mig snart at se, at alle bladene, store og små, talte med varm deltagelse om min fest i fødebyen. Med mere fredighed, end jeg havde den om formiddagen, kørte jeg nu, med festudvalgets medlemmer til rådhuset. Nu først havde jeg øjne til at se den smagfulde udsmykkelse. Musikken spillede melodier, som knyttede sig til mine sange. Fyns stifttidene, som udkom dagen derpå, fortæller om festen og giver et sammentrængt, nøjagtigt referat. I rådhusets festlig smykkede sal, hvor æresgæstens brystbillede var anbragt på et fodstykke i midten af salen ud imod gården og omgivet af medaljonger med indskrifterne den 2. april 1805, digterens dåbsdag, den 4. september 1819, den dag, da han forlod Odense, og den 6. december 1867 samledes i går eftermiddags kl. 4 så mange mænd og kvinder af de forskellige stænder, som salen kunne rumme i alt 250. Talernes række åbnedes af borgmester Justitsråd Morier, som udbragte et lever for hans majestæt kongen i det han mindede om, at det her i Danmark var en god gammel skik, at man ved festlige sammenkomster først drak en skål for kongen. Efter at følgende sang af S. var afsungen, så er svanen, der nu svævede hed til det sted, hvor i barndommens rede den lå, mens de andre med medynk og spot skudede ned på den stakkel med dunende grå, hvor den drømte så ene bag buskenes skjul, fordi ingen til den ville se. Kun en vandtrivning var dem den fremmede fugl, fordi den var ikke som de. De forstod ej dens fær, og de anede ej, at i drømmen var sandhed og magt, at den snart over sky skulle søge sin vej i den lysende sangsværende dragt, at dens flugt skulle stævne så viden om land, og end videre flyve dens ryg at dens navn skulle trint om ved fremmede strand, sprede glans om dens fædrende by. At dens sang skulle trænge til hjerternes grund, lige mægtigt hos store og små, just fordi den så godt kunne mindes den stund, da den selv kun var lille og grå. Tag hvor tak da, du sanger med tryllende røst for besøget i barndommens hjem. Det er stolt af sin søn, og fra jublende bryst trænger takken i toner sig frem. Talte grosser V. Petersen for æresgæsten. For omtrent 50 år siden, ydrede taleren, forlod en fattig dreng sin føde by for at begynde kampen. Afrejsen herfra gik stille og ubemærket hen, til ingen kendte ham eller agtede på ham. Dog jo, to kvinder Hans mor og bedstemor fulgte ham et stykke på vejen, men deres ønsker og bønder fulgte ham hele vejen. Det forløbige mål var hovedstaden. Der skulle og ville han kæmpe for at nå sit store mål. I den store hovedstad stod han ene, uden venner eller frænder, men han begyndte kampen, og han havde dertil to kraftige støtter, tillid til forsynet, at det nok ville hjælpe ham, og tillid til sine egne kræfter. Kampen var hård og bitter, og mange savn førte den med sig. Men bestandig fremad førte hans stærke vilje ham, og måske netop denne kamp og disse savn fødte hans underfulde fantasi med dens rigdom og høje flugt. Drengen er blevet mand og står i dag i blandt os. Hans navn har i disse dage været på alles læber. Nu har kampen ført til sejr. Han står nu hædret af konger og fyrster, men hvad mere er æret og agtet af sine medborgere. Som et ringe bevis herpå har kommunalbestyrelsen kåret ham til æresborger i hans fødeby, og at den herved har truffet et almindeligt ønske fremgår af den sjældne enstemmighed, hvormed beslutningen tåges, og den store higen, der har vist sig efter at deltage i denne fest til hans ære, men desværre kunne ikke alle komme med. Men i alles navn kunne taleren bringe æresgæsten en tak for de varme, de levende ord, som var trængte til vores hjerter, en tak for ordene, der lød ud i verden, og en tak for alt, hvad han havde skænket sit fædreland. Hvor han indfærdedes, havde han aldrig glemt det, aldrig glemt, at han var dansk, og at hans vugge havde stået her i vores by. Derfor et leve for vores æresborger, digteren Hans Christian Andersen. Jublende hurraråb. Et H.C. Andersen takkede dybt bevæget. Han kom uvilkårligt til at tænke tilbage på barndommens dage og minderne derfra. Til denne sal knyttede sig nu tre minder for ham. Det første om, at han som en dreng var kommet derop og havde set et vokskabinet. Han følte sig da greven af en forunderlig følelse ved at se konger og fyrster og verdens berømte mænd fremstillet. En anden gang skulle han se en fest i salen. En gammel stadsmusikant tog ham med derop. Man fejrede kongens fødselsdag, og fra orkestret i den oplyste sal så han på de dansende, blandt hvilke han kendte flere. Det tredje minde var fra i dag, da han selv nu stod som gæst i salen og mødtes med så uendelig meget hjertlighed. Det hele forekom ham som et eventyr, men det havde lært ham, at livet selv dog er det skønneste eventyr. Således lød det ud over landet om min smukke sjældne fest – jeg om at den lyde inde i mig med stærke svingninger, følelser og stemninger. Hvad vil man dømme om, at så meget forundtes mig? Det var den tanke, som ideligt trykkede mig og kastede en tågeskygge over al den glans og glæde, den jeg skulle nyde i minutterne. Der kom det første telegram. Det kom fra Studenterforeningen. Det løftede og lyste. Jeg fornam, at den akademiske ungdom tog del i min glæde og undte mig den. Nu fulgte telegram fra en privat kreds af unge studenter i København, nu fra Slagelse Industri- og Handværkerforening. Man erindrede, at jeg der havde gået i skole. Jeg var derved ligesom knyttet til deres by. Snart fulgte hilsner fra deltagende venner i Aarhus, i stege, rundt om fra, telegram på telegram. Et af disse blev af et kok lydeligt oplæst. Det var lykønsningen fra hans majestæt kongen og den kongelige familie. Forsamlingen brød ud i jubel. Hvor det er smukt. Hvor det er hjerteligt. Hver sky og skygge i min sjæl var vejret hen. Nu begyndte barnefesten. En lænestol blev sat mig midt i salen, og par for par kom pyntede børn og dansede i kreds om mig og sang deres sang. Hvor var jeg lykkelig. Og dog, op til det rent himmelske tør mennesket ikke løftes. Jeg skulle og måtte føle, at jeg kun var et stakkels menneskebarn, bundet af jordens skrøbelighed. Jeg led af en voldsom tandpine, der ved varmen heroppe og sindsbevægelsen løftede sig til en ulidelig grad. Dog læste jeg et eventyr for de små venner. Nu kom deputationen fra byens forskellige korporationer, der med fakler og vejene faner var gennem gaderne nået rådhuset. Jeg skulle nu opleve den spot om opfyldt, den gamle kone gav, da jeg som dreng drog ud fra min fødeby. Odense skulle blive illumineret for mig. Jeg trådte hen ved det åbne vindue. Alt strålede i fakkelglans. Pladsen var aldeles opfyldt af mennesker. Sangen lød op til mig. Jeg var sjældent overvældet. Jeg var læmelig betaget. Kunne ikke nyde dette højdepunkt af min lykke i dette liv. Tandpinen var utålig den iskolde luft, som strømmede mig i møde, lod den blusse op i hæftig smerte, og i stedet for ret at nyde lyksærligheden af disse minutter, som aldrig genkommer, så jeg på den trygte sang, hvor mange vers der var at synge, før jeg kunne slippe fra den tortur, den kolde luft lod mig lide gennem mine tænder. Dette var også højdepunktet af smerte. Da blusset af faklerne, som var lagt i bål, slukkedes, slukkedes også smerten. Hvor var jeg Gud taknemmelig. Mille øjne hilsede mig rundt om. Alle ville de tale med mig, række mig i hånden. Meget træt nåede jeg bispegården og søgte hvile. Men jeg fik ikke søvn før hen på morgenstunden, så opfyldt og overvældet var jeg. Straks skrev jeg til hans majestæt kongen og udtalte min dybfølte tak. Skrev til studenterforeningen og håndværkerforeningen, og nu fik jeg mange besøg. Særligt må jeg fremhæve en gammel enke, der som barn havde været i kost en kort tid hos mine forældre. Hun græd og glæde over mit livs fremgang og fortalte, at hun i aftes ved fakeltoget havde stået nede på pladsen og set den stads. Det var som for kongen og dronningen, da de to var her. Hun havde da tænkt på mine forældre og på mig som ganske lille dreng. Hun havde talt derom med flere gamle, der stod ved hende. Hun havde grædt, og de havde grædt at et fattigt barn kunne opnå sligt, blive hædret som en konge. Om aftenen var stort selskab i Bispegården, vist et par hundrede mennesker. Jeg læste eventyr for dem, og senere dansede ungdommen. Dagen derpå gik jeg til hver af kommunalbestyrelsen, opsøgte og fandt en del bekendte fra min barndomstid. Endnu levede en af digteren Hans Christian Bunkeflods døtre, Susanne, jeg var i det gamle hus, hvor jeg havde tilbragt min barndomstid. Billedet af dette blev kort efter festen givet i illustrerede tiderne. Jeg gik til færdigskolen, hvor jeg som lille dreng fik min lærdom. Odense Musikforening indbød mig til koncert på Rødhuset. Jeg fik hædersplads, sang og tale. I Fyns Avis stod der den sidste offentlige højtidelighed i anledning af digterens optagelse som æresborger i Odense fandt sted i lørdags aftes på rådhussalen ved Musikforeningens første koncert i denne sæson. Bestyrelsen havde taget den smukke beslutning at indbyde digteren til denne sammenkomst, og en mere passende slutning kunne den for hvor by så smukt og veludførte akt ikke have fået. Til koncerten havde indfundet sig så mange som salen kunne rumme, vel hen ved 500. Klokken hen ved otte indfandt hædersgæsten sig og blev modtaget med fanfare, mens hele forsamlingen rejste sig, og sangkoret afsang en hilsen til digteren. Dagen før min afrejse indtraf den årlige fest i den såkaldte lands stiftelse for fattige børn, piger og drenge, der her blev opdragende og opklædte ind til deres konfirmation. Jeg var mellem de indbudende. Salen var fyldt af stiftelsens børn og deres mødre. Festen fik for mig et betydningsfuldt tilknytningspunkt i talen, der blev holdt. Lærens portræt hang blomstersmykket på væggen. Hvem var Læren, spørger mange. Han var barnefødt i Odense. En færdig dreng, der lærte at sy handsker, gik om i landet og solgte disse. Kom også til Hamburg, og de odense landske handsker blev snart en efterspurgt vare. Han kom i stor virksomhed, blev en rig mand, byggede sig egen gård i Odense på Nedergade. Aldrig giftede han sig. Meget godt gjorde han, og da han døde, testamenterede han elegant til fattige børns opdragelse og opklædelse og gav sin store gård som stiftelse. Han ligger begravet på frue kirkegård i Odense, hvor lige stenen melder, her hviler land, hans minde står på nedergade. På væggen i skolesalen hang endnu et billede ved siden af lands, et portræt af en gammel kone. Hun havde i mange år siddet på gaden og solgt æbler, og for nogle år siden døde hun. Som barn havde hun indtil sin konfirmation været i landsstiftelse, og da hun ved sin død efterlod sig sammensparet ved stor nøjsomhed og sparsomhed et par hundrede ristaller, testamenterede hun disse til landsstiftelse. Derfor hang nu på væggen hendes billede ved siden af lands. En ung begavet mand, skoleinspektør Pastor Møller, holdt festtalen, omtalte i den dygtige mænd og kvinder i det danske land, og blev omtrent med disse ord. I vide alle sammen, hvilken fest vi har fejret her i de sidste dage. I har set, hvorledes en mand her fra byen er blevet hilst og hædret. Og han har siddet på lige så fat i en skolebænk, som I sidder. Han er her mellem os. Rundt om så jeg våde øjne, og da jeg hilsede kredsen, strakte et par af møderne hånden frem mod mig, og jeg hørte ved min bortgang flere udbryde, Gud glæde og velsigne dem. Det var en fest for land. Det var en velsignelsens fest for mig. Det var som den ene solstråle efter den anden lyste ind i mit hjerte. Jeg kunne ikke rumme det. I et sådan et øjeblik klynger man sig til Gud som i sorgens smerteligste stund. Nu kom afrejsens sidste dag, den 11. december. Folk strømmede til banestationen, der var derude aldeles opfyldt af mennesker, men indre bragte mig blomster. Nu kom toget, som jeg skulle med. Det stansede kun nogle minutter. I disse talte borgmesteren, er mor jeg, til afsked. Jeg sagde mit liv vel. Gentagende hurråb rungede, de tabte sig i luften i det, vi for frem, men endnu fra enkelte grupper af folk i byen og nær byen genlød hurra. Nu først, nu jeg sad ganske alene, opgik som i ens sum alt den hæder, glæde og herlighed, der var blevet forundt mig af Gud ved min fødeby. Det største og højeste, jeg kunne opleve, var oplevet. Der kunne jeg først ret i andagt takke min Gud og bede, slip mig ikke, når nu prøvelserne kommer.